Hej, velkommen til. I dag der skal vi spille charity kamp her på Fredericia Stadion. Det bliver virkelig, virkelig fedt. Og vi har at gøre med to rigtig, rigtig fede hold. Og folk er klar her på stadion. Der sidder over 4.000 mennesker, som er klar til at se folk spille fodbold i dag. Og vi glæder os til at se, hvordan kampen kommer til at se ud. Vi har at gøre med Prodigy.dk og YouTube Danmark All Stars. Og I kan se på banen nu, at folk er i gang med at varme sig stille op. Det er to rigtig, rigtig spændende hold. Det er to hold, som jeg ikke rigtig har set før. Og jeg tror, rigtig mange af folk her er nysgerrige på, hvordan folk kommer til at spille. Så det bliver rigtig spændende. Er vi klar? Jeg tror, vi skal rykke lidt over til siden. Og vi har her i dag vores to værter. Vil I introducere jer sammen? Jamen, hej. Jeg er Mads, eller Krause kalder han på YouTube. Jeg er Matt, også på YouTube. Ja, og vi laver relevant podcast sammen til jer, der følger der. Så vi ville spørge, om vi ville være kommentatorer i dag. Og selvfølgelig er vi klar til at underholde jer. Så, vi skuffer ingen. Præcis, så vi er klar til at underholde jer de næste timer, vi er live. Ja. Klasse. Drenge, hvad tænker I om holdopstillingen på Prodigy FC? Har I kigget på det? Ja, vi har kigget en lille bitte smule. Vi synes jo, det er lidt sjovt at sidde og kigge på sådan noget. Vi kender jo selvfølgelig nogle stykker på det. Ja, ja. Vi har jo nogle på FIFA-verdenen. Vi har blandt andet Dingo fra før i tiden af JK. Og jeg kan se, at JK har blandt andet fået sin yndlingsposition. Venstre bak, ja. Han elsker han at spille. Han sagde faktisk, inden vi gik i gang, at han håbede, han ville få den position. Ja. Så han er sikkert helt glad. Ja. Men for at være seriøs, så havde jeg måske håbet lidt mere på Joko længere. Ja. Bingo længere. Men det bliver også spændende at følge med og se, altså kommer de til at lave ændringer i løbet af osv. Fordi jeg tvivler stærkt på, at det bliver holdopstilling hele vejen igennem. Også fordi det første stykke tid, der er sikkert nogen, der har lidt mere energi osv. Og så... Så dem, der er i god form, de kan få lov til at shine senere. Nemlig. Så, Hvad tænker I om målscoren? Har I noget specifikt? Og målscorer. Og målscorer. Ja, men altså, for Prodigy snakker vi lige nu. Ja. Jeg ser jo faktisk YouTube Allstars til at være favorit her. Det gør du. Fordi jeg synes, de har et mere balanceret hold. Spændende. Ja. Med længder, faktisk. Hvordan det... Jamen, det ved jeg heller ikke. Vi kender jo faktisk ingen fodboldinder. Det er også lidt det, jeg tror, vi selv bliver overrasket over at se, hvad kan folk. Men jeg synes, det er spændende nok, at der er lidt anderledes holdopstilling fra Prodigy her. Ja. Altså, fordi på YouTube Allstars er vi bare gået klassisk 4-4-2. Der er sgu ikke så meget over det. Prodigy.dk, der er måske lidt med midtbanen der med Kulmbach, der skal ind og ligger og trullet. Ja. Så har vi selvfølgelig de to... Brødrene Trier på venstre siden. Det kan også blive farligt. En farlig duo, vi er med at gøre der. Nu er du endnu et spørgsmål. Hvem scorer først? Hvem scorer først? Hvem scorer Prodigy først? Eller DK YouTube Allstars? Ja, altså, min forhåbning vil jo være, at det dårligere hold får en bedre start med at score tidligt, fordi så har vi en kamp, så et tidligt mål. Derfor så tror jeg, Prodigy... Det kunne være lækkert at se dem score. Ja, det tror jeg også. Nu vil jeg sige, at Lum har hjulpet os rigtig meget med alt det her, så en basse fra ham, det satser vi stærkt på. Ja, absolut. Absolut. Så jeg går også med Prodigy til at score først. Hvad med målmændene? Har I kigget lidt på dem? Er det nogen, der er klasse målmænd, der kan redde nogle kasser i dag? Ja, nu vil jeg sige, nu har vi Agassi på den ene af brødrene Agassi på Prodigy i hvert fald. Vi snakkede lidt med ham inden, han lovede nogle tierspring. Ja. Han sagde, at han var god, men det var på Schumanns. Okay. Nu er det jo lidt større mål i dag, så det er jo også meget, om han kan nå dig op. Altså. Ja, ja. Det er også klart, den fordel for ham på Schumanns, når han har bredden til det, kan man sige, cirka. Så han har bredden. Hauge, jeg ved sgu ikke, hvad vi skal forvente ham. Nej. Men jeg håber jo lidt, at vi faktisk bare har nogle dårlige keepers. Ja, flere mål. Vi skal have masser flere af mål. Flere mål, man ja. Vi skal bare stå dårligt, faktisk. 100%. Hvem bringer det første angreb? Jeg har næsten lyst til at sige den, der starter med bolden. Yeah. Fordi jeg tror, den, der starter med bolden, de løber bare direkte op. Fordi de skal lige teste sprinten og så videre. Vi kommer helt sikkert til at se nogle muskler, der sikkert lige bliver forstrukket eller sådan noget. Fordi jeg tror, folk overvurderer, hvor meget de kan sprinte til at starte med. Ja, det er også det, fordi jeg tror, 10 minutter inden, så begynder vi virkelig at mærke folks kondi. Ja. Og det er der, hvor jeg tror, kampen begynder at være åben. Og så
bliver det kaos derfra. Tror I kun, din bliver en udfordring i dag? 100%. Ja. 100%. Nu vil jeg sige, jeg har snakket lidt med Christian Kuhlenbach inden den her kamp, og han frygter den midtbane. Er meget nervøs for den. Ja. Så ja, det bliver spændende. Vi har også lidt insider-info på JK, der starter på venstrebakken fra Prodigy. Han er blevet en smule syg. Bare han skulle binde sin snørbånd til morges, der blev han forpustet. Så at se ham løbe en sprint, det... Og vi ved jo alle sammen, at når man bliver syg, så kan din endnu dårligere. Ja, præcis. Det er det. Lige præcis. Så det bliver spændende at se. Det bliver spændende. Hvad tror I, resultatet bliver i dag? Ja, hvor ligger vi der? Jamen, jeg vil jo gerne have sådan noget 5-3 halløj show-agtigt. 5-3? Ja, altså masser af mål. Jeg tænkte flere mål end det. Flere mål? Ja, ja. Er vi oppe i to cifre? 8-3. Okay. 8-3. Okay. Jeg kan godt lide din prediction. Til hvilket hold? Hvad siger du? Til hvilket hold? Altså nu der kender jeg jo nogle spillere på begge hold. Jeg siger bare 8-3. Og så vil jeg ikke predikte noget. Nej, fair. Det forstår jeg godt. Jeg ligger på min 5-3. Nu sagde jeg det først. Ja. Så jeg burde ikke fortryde eller overtænke. Så siger jeg straffesparkskonkurrence. Den skal afgøres i straffespark. Hvis vi overhovedet gør det. Ja, det. Så skal den 5-5 eller sådan noget. Jamen det. 100%. Straffesparkskonkurrence. Ja. Kan den her kamp blive afgjort i straffesparkskonkurrence? Det kunne være... Det er næsten ikke til at være, vel? Jeg tror... Folk vil gå amok, hvis den endte ude i straffesparkskonkurrence. Jeg tror ikke, altså jeg har ikke spænding nok i kroppen, så den skal endte ude i straffesparkskonkurrence. Det er sindssygt. Det nu får vi at se. Spændende. Nu får vi at se masser af mål i hvert fald, kan jeg tror, vi alle sammen er enige om. Masser af mål. 100%. Masser af angreb, ja. Er vi klar på. Dreng, tak for dig. Selv tak. Tak. Jeg tror, det er fordi, hun får ører. Nu der skal vi over til et interview med Alexander Husum, og det gør vi over hos min medvært, Rebecca. Alexander Husum og Alex. Hvad så? Er du spændt? Er du klar? Jamen, det er latterligt, det her. Stemningen er vanvittig. Vi har udsolgt stadion. Jeg har fået at vide, der ser rigtig, rigtig mange med. Det er vanvittigt. Stemningen den fylder mig med glæde. Det er så fedt. Jamen, det bliver simpelthen så fantastisk. Men lad mig høre, har du prøvet at spille fodbold før? Aldrig i mit liv. Jeg har lige taget en opvarmning, og jeg er allerede smadret. Så det her, det bliver... kampen bliver forfærdeligt for mig. Men drenge, de glæder sig så meget. Det her, det bliver vanvittigt. Og jeg glæder mig også rigtig meget. Jamen, vi glæder os også virkelig meget til at se det. Men det er jo også for velgørenhed, så det skal jo bare blive mega fedt. Vi skal have det sjovt, og ja, regner med at score nogle mål. Skal jeg være ærlig? Ja. Nej, jeg scorer ingen mål, men hvis jeg gør, så regner jeg med, at hele chatten bare går mok med Det er så godt at høre, Alex. Men altså, tak for dig, og videre tilbage til studiet. Perfekt. Og vi er tilbage. Og vi skal nu kigge lidt på DK YouTube All-Stars, drenge. Hvad tænker I om YouTube All-Stars startopstilling? Yes. Det er først og fremmest fed beslutning af Joel, som er coachen for holdet, lige snupper den der Brexit 4-4-2. Det kan ikke blive mere simpelt. Nej. Det synes jeg er lækkert. Og ellers så synes jeg faktisk, det er godt balanceret hold. De har netop valgt sådan som Bækkelund, som spiller fodbold normalt, ved vi. Har de valgt at putte dem på midtbanen, hvor modsætning til et andet hold, som havde Dingo og JK, havde de puttet dem ud på baksene, de gode spillere derude. Det ligner lidt mere, at de har haft noget fokus på midtbanen i hvert fald. Og det, jeg synes, det er et all-round bedre hold. Ja, helt enig. Og så er det også bare fedt, at de smider Søndergaard og Hjort, Mathias Hjort på toppen. Ja. Altså, det er bare to tonser. Præcis. Det kommer til at gå stærkt. Så jeg er kæmpe stor fan af startopstillingen. Tænker I, det virker mere offensivt, DK All-Stars, end det andet hold, Prodigy? Jeg vil bare sige, lidt ligesom Mads siger, lidt mere balanceret. Ja. Altså, som er der også inde på med Bækkelund på midtbanen, og så Kian, ægget selvfølgelig, som vi kender ham, som skal ind og dominere midtbanen. Jeg tror, det er varieret godt. Altså, det er velovervejet startopstillingen. Det er altid godt at have en skaldet på midtbanen. Det sender et signal til modstanderen, så ikke kom tæt på mig. Ja, ja. Lidt mere rough. Ja. Kring, endnu et spørgsmål. 4-3-3, er det bedre end 4-4-2? Det kommer an på, hvad du vil spille. Nu er det jo Shrewl. Han er jo meget for Fortnite. Jeg tænker, at han vil være lidt mere aggressiv offensiv. Yep. Der vil jeg nok have kørt 4-3-3. Det er lidt mere Brexit ball, yep. For at sige det mildt. Altså det meget hårdt og... jeg vil sige 4-3-3 havde jeg foretrukket. Men det er måske også en fin balance. Det er meget simple roller, man kan styre på. Det er det. Jeg tror også, man har simpelthen valgt bare at sige, vi tager det simpelt og balanceret, som sagt. 100%.
Og nu der skal vi tilbage over hos Rebecca med et interview med Søndergaard. Nå, så står vi her med dig. Er du klar i dag? Altså, jeg vil ikke sige, at jeg kan finde ud af at spille fodbold, så jeg er ikke klar, men der er god stemning, så vi glæder os. Jeg glæder mig også virkelig meget til at se, hvordan det hele kommer til at gå. Og jamen, altså, har du prøvet at spille fodbold før? Jeg har gået til det en måned, men det var målmand, og nu virker det som om, jeg skal spille i angrebet. Og jeg har lovet dem, der ser med derhjemme, at jeg skal score et hat-trick, så det er selvfølgelig målet. Okay, det glæder vi os virkelig meget til at se, og jamen altså... God stemning. Tribunen er i gang, alle står og hopper derovre. Det er fantastisk at være her, og vi glæder os til... Altså, helt ærligt, folk har ikke spillet meget fodbold, okay? Folk skal ikke forvente, at det bliver en god kamp, det her. Men vi prøver at gøre vores bedste, det er det, jeg vil sige. Og jeres bedste, det tænker jeg også. Ja, så bliver det heller ikke bedre, vel? Det er jo til velgørenhed, og vi skal bare have det sjovt. Præcis, lige præcis. Vi glæder os, det bliver sindssygt. Tilbage til studiet. Okay, drengen. Vi har kigget lidt på begge hold, og det ser virkelig, virkelig fedt ud. Nu skal jeg lige høre, har I nogen sådan relevante oplysninger omkring kampen, som I tænker, sådan, vi skal bringe frem her i dag? Som I tænker hvad? Som I tænker skal bringes frem her i dag. Og have relevante punkter omkring kampen? Ja. Yeah. Ved jeg ikke, at det for en gang skyld er godt være i Danmark, det synes jeg er ret vigtigt til sådan en dag her, hvor vi gør det sjovt. Så absolut. Det vil jeg gerne lige rose vejret for. Tak for det. Ja. Ellers ud over det? Altså, jeg synes bare, det er et fedt projekt, der er blevet sat op her. Og man kan mærke, at der er styr på det faktisk, hvilket, altså, det giver bare et bedre produkt. Så alt i alt er jeg egentlig bare mega spændt på det hele, også fordi det er en god blanding. Altså, som jeg sad inde på med holdopstillingen nu, det er en god blanding af spillere, der rent faktisk kan noget. Lige præcis. Og spillere som... Ja! Yeah. Jeg synes jo også, det er fedt, at vi som fodboldfans blandt andet, at vi kommer til at se mange af de største YouTubere i Danmark røre en bold, som... Altså, det havde jeg aldrig troet, vi skulle se. Så... altså, nu får vi at se Husum, vi får at se Christian Kulbak, vi får at se alle mulige store nogen i forhold til... De skal exposes nu. De skal ind og afsløres. Ja. Nå, drenge, tusind tak for det. Det var relevant med nogle relevante oplysninger omkring dagens kamp. Og vi siger tak herfra. Toiletter kan findes på begge tribuner. Det er fuldt ud til, at det går bag om begge mål og opholder sig bag målene. Drenge, jeg har faktisk et sidste spørgsmål. Ja. Dagens træner. Ja. Hvad tænker I? Træner. Hvem er den bedste træner? Ja. Hvem er Pep Guardiola, og hvem er Zinedine Zidane? Jeg vil jo sige igen nu Shrul, han er jo blevet lidt ældre. og Fortnite er et meget ungt community, så han har det jo med at træne nogle af de her meget unge Fortnite spillere. Så det kunne være en fordel for ham. Fordi jeg har ikke så meget viden omkring hans fodbold evner. Det er slet det. Så den er jeg meget spændt på, men også han har jo råd. Han har jo stil omkring det. Men det er jo sjovt, fordi når vi snakker om trænere, typisk vil jeg jo sige trænere. Det er dem udenhår. Det er de gode trænere. Det er de skældede igen. Guardiola, Zinedine Zidane og så videre. Vi manglede faktisk en, der lige, hvis Prodigy havde været en ordentlig chef, så havde han lige lavet en kronravning inden. Så havde jeg valgt ham som favorit. Ja. Men jeg synes bare generelt, det er to rigtig fede altså coaches, vi har fået på. Absolut. Så men jeg er spændt. Team-talken bliver vigtig. Ja. Og spørgsmålet er, hvem der er. Jeg tror faktisk, Shrul er bedre der på det punkt. Ja. Vi glæder os, drenge. Ja. Det er virkelig fedt. Han er favorit. Ja. Så er der nummer 22, det er Mikkel Trier. Drenge, hvilken spiller kommer til at overraske dig mest i dag? Hvilken spiller, der kommer til at overraske spiller, mest? Spiller, der overrasker mest. Jeg vil sige, nu så en som, Mark. Jeg har faktisk aldrig rigtig set ham røre en fodbold, men han har også haft noget inden for FIFA-verdenen at gøre. Han har haft et vægttab. Jeg tror, han er bedre, end vi lige går og tror. Ja. Han er også typen, der vil træne op til det her. Ja. Op til, altså. Jeg går personligt med Søndergaard, som jeg også talte op tidligere op foran. Altså, jeg tror bare, han er sådan lidt, han har bare energi. Altså, han tonser bare igennem, og han skal nok komme på enden af boldene hver eneste gang. Så han er min personlige. Jeg caller et hat-trick fra ham af herfra. Hat-trick. Mega fedt, drenge. Det var hyggeligt. Nyd kampen. I lige måde. Det bliver fedt. Over til Rebecca. Så står vi her med Lum. Lum, hvad så? Du har fået varmet op. Er du klar? Ja. Altså, jeg er blevet varm med at løbe rundt og have stresset rundt. Jeg er så nervøs. Altså, jeg er så nervøs, Rebecca. Jeg er så glad for, at du er her i dag. Jamen, jeg er så glad for at være her. Men altså, igen, jeg er så nervøs. Men jeg synes, det er så fedt. Jeg tror, der sidder 8-7.000, der sidder med lige nu.
Og vi har et stadion, altså vi har solgt ud på stadion, jeg kunne smide en tårlig, men jeg synes, det er så fantastisk, fordi det går simpelthen til velgørenhed, og altså, der er ikke noget, der er bedre, end at gå til charity. Jeg synes, det er så fedt, at folk støtter op, fordi jeg tror, der er samlet 300.000 andet bare i billetsalg. Det, altså, det er jo sindssygt. Det er jo sindssygt. Skal vi lige vinke til dem på livestream derhjemme og sige hej, tak fordi I ser med alle sammen. Men altså, men det er jo sindssygt. Men altså, har du prøvet at spille fodbold før? Det har jeg faktisk. Jeg spiller fodbold til jeg var 15 år gammel, og så røg der for meget mad ned i maven, og så fungerer det ikke længere. Jeg glæder mig i hvert fald til at se dig på banen. Ja, hvad tænker du? Jeg er lidt målløs, kan man sige, for det er jo vores første event. Altså, første event i Danmark, YouTube, laver et charity fodbold event, og det stukker helt af. Altså, det næste år bliver kun større. Jeg håber, I faktisk på at se det næste år igen. Altså, jeg er klar. Hvis I siger til, så kommer jeg som vært igen, og hygger med jer. Du har ikke et valg. Det er godt at høre. Jamen altså. Hvordan har du det? Jamen altså, jeg har det godt. Jeg var lidt nervøs, men altså, fordi det er min første gang som vært. Men det er jo bare, vi skal hygge os, vi skal have det sjovt, det er for velgørenhed. Hvad tror du, hvem tror du, holdet hæpper på? Jamen altså, jeg må nok ikke sige, hvem jeg hæpper på, men altså, tror godt, vi ved, hvem jeg hæpper på inderst inden. Ej, men altså, føler du, der kommer til at være nogle overraskelser? Er der nogen, vi skal tænke sådan, der er nogen, der er rigtig gode? Jeg vil sige noget. Jeg vil ikke afsløre det endnu. Men det halftime show, der kommer. Holy shit. Undskyld mit ord, men holy shit. Det er sindssygt. Ja, jeg ved, I kommer til at se lidt af det, men dem, der er her på stadion, de kommer til at nyde det fuldt ud. Ja, der er man heldig, hvis man har købt billet hertil, for det bliver vildt. Men altså, jeg tænkte også i forhold til, er der nogen, der har godt styr på fodbold, ved du det? Er der nogen, vi kommer til at skulle holde øje med, og bare som bliver sindssygt? Jeg tror, Peter på deres hold, Peter Tchaikovsky, han er hurtig. Jeg følger ikke med, men det er derfor, jeg tager nogle spillere med, der kan følge med. Der er ikke en chance for mig. Jamen, jeg synes også, jeg har hørt, at han har spillet fodbold før, og har ret godt styr på det. Ja, er du nervøs? Er du bange? Ja, altså, for mig, det lyder sygt at sige, om vi vinder, jeg vil selvfølgelig gerne vinde, men hvis eventet ikke kører, som det skal, og slutter, som det skal, så er det et kæmpe win for mig. Altså, det her, det er eventet, det handler om for min vedpunkt. Jeg starter for sjov med bare overhovedet at nævne det her for 5 måneder siden, og så Red Bull lige tog lige kontakt, og så er der bare, altså, det er blevet så vanligt. Tusind tak til Red Bull derude også, men ikke også mindst, altså, alle folk fra stadionet her, der hjulpet med at sætte det hele op, og production, der er her i dag. Det er simpelthen en fantastisk team, vi har samlet til det her. Jamen, det synes jeg. Altså, bare se på det hele. Det er et vanvittigt setup. Og som YouTuber, altså at stille det her op, I er jo ikke professionelle og gør ikke sådan noget her til daglig, så jeg er virkelig imponeret, det vil jeg sige. 3.500 mennesker på stadion. Det er... Hvem havde troet, der ville blive... Altså, der er udsolgt. Er der ikke udsolgt? Ja, der er udsolgt, og så var vi nødt til at åbne op for lidt flere billetter, og så blev de også solgt ud, og så var vi så lidt, okay, der er ikke mere, vi gør. Næste år, så må vi prøve nogle... tribune op rundt omkring også, så folk kan være her endnu mere. Så vi kan samle 5.000. Det var fedt. For det er i hvert fald jer, der sidder derude. Jeg kan ikke se, hvad I skriver, men skriv lige, hvem I holder med. Ja. Vi har også lige fået at vide, at der er 8.000, der følger med på stream. 8.000. Altså, det er jo sindssygt. Det er jo dobbelt så mange, som der er her i dag lige nu. 8.000. På det overvej. Kan vi ramme 10.000? Enderligt. Okay, her. Hvis vi rammer 10.000 ser, så kommer vi fra Prodigy.dk til at lave noget helt sindssygt i halvlejen. Hvis vi rammer 10.000 seere der. Jeg skal nok få det at vide, men vi kommer til at lave noget helt sindssygt, hvis vi rammer 10.000 seere. Ja, så danser jeg også lidt eller et eller andet. Ja, så laver vi en lille dans. men altså. Ja. Nu venter vi på kampen. Vi skal snart ind i spændertunnelen igen. Og så kommer vi ud, og så er det ellers kick-off i 45 minutter. 2x45 minutter. Hvis den er uafgjort, så går vi direkte i straffe. Jeg holder ikke 2x15 minutter. Ikke en chance. Kommer ikke til at ske. Jamen, jeg har hørt, at der er nok rygter for, at den her bliver lavet ret meget, den her udskiftning. 2 minutter. 2 minutter. Nå, jamen, jeg siger tak, så må du ud og gøre dig klar. Er du frisk i dag? Det er mega fedt. Men tak for dig, Lum. Vi smutter. Så, afsted med dig, Lum. Og hvis du skal skrue op for jer selv. Så er det blandt andet sejt. Nå, skal hun have mikrofonen? Nej. Nå. Det er jo for sindssygt. Jeg er det er meget vanvittigt. Spændt. Og jeg ved jo ikke så meget om fodbold, hvis jeg skal være helt ærlig. Så det er jo dig, der er the pro. Ej, pro, det vil jeg ikke sige. Men altså, jeg har lidt erfaring i det. Okay. Mere end mig i hvert fald. Det vil jeg sige.
Okay, det kan jeg godt blive. Ja, det kan vi men godt blive. Men altså, det ser rigtig fedt ud i dag. Græstæppet ligger rigtig, rigtig godt. Jeg var inde på banen før, der var det meget glat, men selvfølgelig drengene har fodboldstøvler på. Nu virker det meget fint. Bolden glider rigtig nemt her, hvilket gør, at der kommer til at ligge rigtig mange bolde i dybden, tror jeg. Og så er det bare fedt at se, hvor mange mennesker der er i dag. Altså, det er jo virkelig, virkelig fedt. Over 4.000 mennesker. Ja, jamen, det er vanvittigt, men altså, jeg har slet ikke tænkt på, at selvfølgelig græsset, det har jo også noget at gøre. Altså, ja, lidt fugtigt det er dejligt græs, ikke? Dufter det, godt. Ej, man må nok ikke op. Ej, nu udlægger jeg banen, det er ikke så godt. Det føles godt, men ja. Der går jo også... Lidt glat, ikke rigtigt. Men de har også nogle dutter under skoene, har de ikke det? Jo, det er rigtigt. De har knopper under skoene, som gør, at de ikke glider lige så nemt, som vi gør med vores gummisko. Ja, nå, men jeg glæder mig simpelthen så meget til kampen går i gang, og jeg tænker bare, at vi stiller op til dem deroppe. Det tænker jeg også. Ja. Jamen, så er vi ved at være klar, Cross. Det er vi da. Nu er det den store dag. Ja. Folk er kommet. Det er dejligt vejr. Heldigvis. Det er det vigtigste. Det er det absolut vigtigste, faktisk. Masser, der er mødt op. Virkelig god støtte i forhold til det første sådan rigtig store af sådan fodbold-events, hvor der også er tilskuere på. Ja, lige præcis. Og så har man altså lige helt fat i Monjasa Park. Altså, det er jo ikke, fordi det er et eller andet lille random stadion. Altså, nej. Det er første division. Og flot stadion, skal der også lige siges. Absolut, absolut. Ja, det er vi ikke blevet betalt for at sige. Nej, præcis. Men det burde de. Det burde de nu. Men fedt med godt humør derude og så videre. Det er dejligt. Det er fantastisk. Kraus, hvad tænker vi egentlig sådan, altså hvad i forhold til sådan starten, i forhold til kvalitet, ja, sådan på banen, ja, hvor er vores forventninger? Eller er vi mere i den båd, hvor vi egentlig bare gerne vil se, at alt det går galt? Jeg tror faktisk, for at være helt ærlig, selvfølgelig som kommentator skal vi prøve at tale dem op så vidt som muligt, men jeg er faktisk bare klar på, at vi bare får et fedt show, altså folk, der skøjter rundt, og altså vi hellere have nogle memes. Altså. Det er også det, fordi jeg vil hellere, jeg ved ikke, det er sådan lidt en balance omkring, om folk de skal glide rundt, og der skal ikke komme noget kvalitet, men jeg vil jo også gerne lige godt mål, altså et saksespark, ja, eller skud udefra, eller et eller andet, det kunne være lækkert. Helt enig. Så nu får vi at se, altså vi snakker lidt om holdopstillingerne dernede, jeg synes der er god kvalitet på begge hold i hvert fald, så vi skal helt sikkert nok også komme til at se nogen, der rent faktisk kan finde ud af et eller andet, kan man sige. Det er præcis. Så kommer spillerne på banen. Og dommerne selvfølgelig også. Ja, vi har faktisk ikke sådan rigtig fået noget information omkring dommerne, men vi må gå ud fra, at de er gode nok. Vi satser på, at de kan finde ud af bare en lille smule i hvert fald. Vi kommer til at være meget kritiske omkring, men vi vil også gerne have, at de giver lidt plads til, at der skal gå til den. Ja, selvfølgelig. Ja, vi behøver ikke have en brækangel i dag. Det vil måske være lidt for meget. Men det vil også have sin charme. Det vil det. Nej? Absolut. Okay, godt. Ej, slap af. Jeg tænker, de har styr på det derinde. Og de ser jo well-dressed ud alle sammen. Altså, så kan vi se dem der. Husum står klar som kaptajn. Præcis. Trøjenummer 0,01. Jeg prøvede at spørge ham, hvad konteksten var. Og han sagde selv, det vidste han ikke. Nej. Så og Kasper, der også har en... Kasper, jamen ja, altså selvfølgelig, hvis solen kommer, det er en super fordel. Det kan jeg godt se, ja. Og så har vi altså to coaches, vi kan se dem for enden. Vi har Shrule på venstre side, Prodigy på højre side. Shrule er i billedet der. Han ser flot ud i dag. Det gør han virkelig. Er der nationalsang nu? Det ligner lidt, at der skal starte en nationalsang. Det kunne da godt ske. Skal vi døde synge med? Vi står for nationalsang. Ja, præcis. Vi synger for hernede. Ja. Og der har vi selvfølgelig The Man himself. Det er jo Prodigy. Det kunne ikke have været umuligt uden ham. Selvfølgelig. Han har... Jeg vil sige, han er jo bare... Han har ikke været her i så lang tid i YouTube-gamet, men han er alligevel kommet ind og bare... taget det med brag, faktisk. Yeah. Altså, virkelig sat nogle statements i forhold til videokvalitet, men også bare i forhold til sådan events, og som sagt, Husum, altså han har sin egen kanal, Husum, men har taget sådan som ham med ind under Prodigy. Yeah. Hvilket også har givet en god tilføjelse. Så det altså viser også rigtig meget, at der er blevet investeret i det. Altså, der er blevet... committed til. Ja, lige præcis. Det er ikke tilfældigt, at de er kommet hertil, og de nu kan sidde og afholde sådan en kæmpe charity event. Så absolut. Absolut. En stor spiller, der er kommet på den danske YouTube-scene. Det er jo det. Har vi kaptajn, det må så være... Det er simpelthen Trakowski, der tager ansvar her. Han tager ansvar for...
for, det må være YouTube All-Star. YouTube All-Star, lige præcis. Og så har vi Lum over på den anden side. Ja. Eller Krantz. Ja. Burde vi nok kalde ham. Ja, det er jo lige hvad... Husum, der lige spurgte som Francesco. Prøv, du skal ikke lige ind på den anden side. Nej, det var bare Prodigy. Eller undskyld, det var Husum, der stod der, hvor kaptajnen normalt ville stå, før de gik ind på banen. Lige præcis. Så han skulle lige, der, jeg skulle lige vise sig, og så sagde Lum, hey, prøv lige at høre, Marker. Det er også det, der er allerede drama, drama, og det er jo det, vi gerne vil se i dag. Vi vil jo gerne se 5-4 sidste minut scoring til 5-5, tage et straffespark, ja, og så videre. Ikke? Vi skal se folk, der shusher på hinanden, dabber på hinanden. Vi skal have det hele pakken her. Vi skal have det hele. Ja. Dommerne, der lige giver high five, vi skal ud og levere masterclass. Det håber vi kommer til at være efter dem. Og allerede god stemning over på All-Star på bordet. Ja, det ligner lidt en sådan sejrs allerede, som om kampen er afsluttet. De er så overlegne, de ved, at de allerede har vundet, bro. Ja, der er god stemning derovre, og det ligner lidt mere, jeg ved ikke, om vi kommer over på det andet hold lige om lidt, men det er lidt mere seriøst. Det er lidt mere seriøst. De ambitiøse, de vil også gerne tage professionelle fodboldhold med længden og så videre, hvor det andet, det er lidt mere, det ligner nogle vibes FC. Absolut. Christian Kuhlmark, jeg snakker med ham lidt inden. Han er ikke... Jo, altså han er vel tilfreds nok for at skulle være involveret i spillet, men at lige røbe på midtbanen, den er farlig. Ja, den. Nu skal han jo også til at være far, og der vil jeg jo sige, at det mindste, du kan forvente af en person, når han skal være far, det er, at man skal have en farmave. Absolut. Så jeg ved ikke, om han havde planer om det, sådan, efter der er blevet, de har fået barnet. Men, det kan godt være. Altså, jeg har fået min, før min kæreste overhovedet er gravid. Ja. så man kan også bare tage forskud på det, selvfølgelig. Det er også det. Hvis man er den type. Det er det. Husum starter på bænken, faktisk. Okay. Det er lidt drama. Der tænker jeg jo lidt, altså hvis man er Danmarks været anden største YouTuber, er man så tilfreds med det? Jeg vil også sige, som hvis vi kigger på det på et fodboldperspektiv, hvis den største spiller potentielt, der er der i truppen, vil starte på bænken, det vil skabe problemer, ja, vil jeg jo sige. Ja, det tænker jeg også. Jeg ved ikke, om der er nogen ego-problemer dernede. Ja, og så, hvad der er, vi har noget interview ned fra sidelinjen, så jeg tænker egentlig bare, at vi springer ned til Rebecca. Jamen, så står vi her igen, og kampen skal lige til at begynde, og wow, flot suit, vil jeg lige sige. Full coach outfit. Ser rigtig, rigtig godt ud. Ja, men altså, jeg er ved at blive helt nervøs på jeres vegne, altså, hvordan er nerverne? Nerverne er rimelig intense. Jeg starter heldigvis på bænken, så jeg kan lige så samle mig lidt, før vi går i gang. Lige se, hvor gode er de andre og sådan noget. Er der nogen i... skal holde øje med, eller hvad? Dem alle sammen. Der er nogle sådan noget Peter Trakowski og sådan noget. Der tror vi skal passe på der. Ja. Men ja. Især Peter. Han skal dækkes helt op. Helt op. Ja, men jeg tror også, han er ret vanvittig. Men altså, vi kører bare op til de andre igen. Så vi ses. Præcis. Husum med interview lige ind. Han har simpelthen valgt at komme med den klassiske undskyldning. Ja. Han skal simpelthen analysere de andre. Men når det så er Kraus, ja, så har Rebecca endnu flere, hun skal interviewe. Hun er ikke færdig endnu. Så lad os bringe det til Rebecca igen. Selvfølgelig ikke færdig endnu. Nu står jeg med de andre modstanderne. Og altså, hvordan har I det? Jamen altså, vi er så parate lige nu. Vi forventer en sejr i dag, ikke Victor? Jeg vil sige, at jeg tænker, at vi skal være favoritter her. Ja. Jeg tænker, at jeg sagde i omklædningsrummet, at vi skal være gode ved dem. Ja. Fordi at det kan ikke gå galt, vel? Trakowski. Vi har hemmelig våben på bænken. Der er mange gode ting her. Jeg synes, det ser skarpt ud. Det lyder sindssygt godt. Og har du givet mig en god pep-talk derinde? Ja, det synes jeg. Det er spil den op på Søndergaard, og så håber på, at han kan lave noget magi. Det er vores, strategi lige umiddelbart. Og hvad har du spillet fodbold før egentlig? Overhovedet ikke, så det bliver skide sjovt det her. Ej, men altså, det er jo for charity, ikke? Men vi glæder os til at se kampen gå i gang, og held og lykke derude. Jo, tak. Op til de andre. Søndergaard, synes jeg. Ja, ja, ja. Det er interessant. Ja. Det er ikke en spiller, jeg har set spille fodbold før. Nej. Men jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide, at der kommer pres på. Og vi er simpelthen i gang. Vi er hermed i gang. Og det er altså Prodigy.dk.fc, som starter med bolden. Og tager det stille og roligt. Jeg havde jo lavet en prediction om, at den, der vil starte med bolden, vil bare tons op. Bare lige for lige at teste lidt af. Lige sagde, den klassiske kickoff glitch, ja, som vi, ja, kender, ja, den. Altså fyre en lang bold og skabe noget huller til muller. Det sker ikke. Der er lidt mere, som vi også sagde, som vi så inden jo, de er lidt mere seriøse. Ja, det. Fra starten af, I tager det stille og roligt, men det er også det der med, i en normal fodboldkamp, så vil man jo netop sige, de første 5-10 minutter, ja, så mister han hurtigt bolden der. Ikke den bedste start i hvert fald. Begelen på midten af banen, der ligger og fordeler boldene, det kan altså også noget. En spiller, der er normalt, spiller fodbold til hverdag. Ja. Shoutout Ryslinge. Lige præcis. Nu skal han se, om han skal måske have en ny kontrakt, hvis han gør det godt i dag.
Og man skal godt lige ned i forsvaret også. Ja, der må man jo bare sige, skulle man have et monster, så tænker jeg på Mads som den første, til at skulle være nede i det forsvar der. Det passer perfekt. Absolut. Og så har vi ham jo. Ja, okay. Ja. Nede på banen, så må man bare lige tage et moment her, Kraus, og være sådan, vores ven er noget lang. Han er dernede, han hygger. Absolut. Hans far må være stolt. Absolut. Men lad os se, lidt klumpspil efter opspillet. Før. Så vinder de bolden. Og så første afslutning. Går han udefra. Jeg skulle godt komme ned. Prøv lige testet keeperen af en gang. Kommer Aga i gang. Shul. Ja. Aga får lige vist tier springet frem, som vi også callede inden. Selvfølgelig. Jeg tænker også, Shul er godt tilfreds med sin keeper. Første operation. Det var det, vi sagde. Aga, han har bredden. Altså, det var syvmandsmål. Han havde jo stået for hele mål. Godt erobret af Mark. Og så tror jeg, det er Trakowski, der får en god afslutning på. Og Aga, der simpelthen lige laver lidt dance move, simpelthen på vejen efter kastet, så var han lige sådan, ved du hvad, jeg laver lige noget Michael Jackson eller fisk der, det er så fint, lækker. Ja, og vi er allerede i gang igen, ikke noget frispark. Og så kører vi jo. Mulig kontramulighed her, lum. Ej. Første gang afsted. Det er lidt klumspil her til at starte med, og Mads. To fejlerbænger ud af to mulige nu. Men det er det, altså en Tottenham-fan, der ligner en Tottenham-spiller også. Det matcher bare. Ja, det er det. Der er lidt Christian Romero vibes over ham. Og så har vi jo. Se, den er jeg spændt på. Lige præcis. Ja. Det er det, han skal ind og gøre, Mathias. Er fri mod Aga. Mr. Moom. Ligger tørst over. Ind foran. Nej, jeg tager den. Aga med en klasseredning. Han fik lige spillet sig varm for. Og der er Kruschak igen. Og så står de. Første mål. Tager trøjen af. YouTube All-Star starter tidligt ud. Putter pres på. Aga har vel egentlig gjort det, han skulle. Og så er det vel Søndergaard. Var det Sønder? Der er det selvfølgelig da. Er det det. Og smider han, tror jeg, selvfølgelig gør det. Han er også begyndt at træne. Begyndt at spise havregryn. Når man flexer havregryn på Twitter, så ved man, at det er seriøst. Ja, så er vi klar. Men iskoldt sparket ind, og god start. Og som jeg sagde, Søndergaard, han fik dus til ham. Og han er altså bare lun derinde. Der blev lagt pres på ham inden. Han har selv skrevet på Twitter, jeg scorer et hat-trick i dag. Ja. Og efter 3 minutter, altså det er jo lidt en Haaland-form, vi ser her faktisk. Absolut. Også bare prøv at se brød der, altså. Ja, men der er ingen tvivl. Der er ingen tvivl. Men, vi ser den altså lige her igen, Mathias. Man må give credit til Mathias, ud fra jeg, så Mathias Jorg. Og så også credit til Aga. Jeg kan godt forstå, hvis Aga han er lidt frustreret over sin forsvar her til at starte med. Fordi at han har gjort det, han skulle. Han kan ikke være tilfreds. Nej. Og det kan Prodigy heller ikke. Det er hans event. Det er ham, der træner for det andet hold. Ja, nu er de bagud. Og så får vi den altså lige her igen. Køligt trillet ind. Ja, det er dejligt. Over målstrengen. Så står der altså 1-0 her. Og det var det, vi sagde. Tidlig mål i kampen. Nu er der åbnet op. Det er der. Så er næverne lidt ligesom væk. Vi har fået det tidlige mål. Lige præcis. Der var en vellykket aflevering fra Madsen Gaming. Sådan det er. Ja, og selvfølgelig smidt trøjen. Kan jeg vide, om han fik et god kort for det? Altså. Jeg synes, han skal. Men, det er fed jubelse, Der bliver givet gas fra starten. Det kunne være fedt, hvis han fik et gul og ikke vidste, hvorfor. Ja. Og så gør han det igen bagefter. Vi er tilbage igen. Aga, flot udspark. Det kan vi lige. Okay. Ja. Begge skillinger viser det. Okay. Nej. Det er dejligt. Han skal næsten ind afslut. Ja, det vil være næsten for meget det gode. Kommer han ikke her i første omgang? Nej. Ude på kanten. Bliver smækket ind over bagerst. Jeg kan jo godt lide igen sådan, Mathias Hjort, han er jo definitionen af en targetman. Absolut. Godt. Altså, der er sådan lidt gegenpres over det her. Det er lækkerier. Det er dejligt at se. Pas på, der ikke bliver taget for strækning. Det prøvede jeg sidste uge. Det er godt lagt ind, Mathias! Ja. Okay. Okay. Han var targetman, sagde du, men det kræver også, at man rammer målet på sin hovedsted. Okay, og han undskylder selvfølgelig. Han undskylder på vejen, og han løber, han holder overblikket. Det er en fremragende bold, der er ikke offside. Aflevering. Ud på den anden side. Og så afslutter sig. Fantastisk afslutning. Hauge, det var for kassen. Med en drømme. Det er en fremragende redning. Jeg vil også sige, Glorious her, han tager tiden, og han laver jo egentlig et ret godt følerspark. Det gør han. Også et rigtig godt løb. Altså, han holder sig onside, så man kan se, at han kigger på Lum. Lum er travlt med at undskylde og alt muligt. Lum er lige sådan, jeg vinker sgu lige tilbage her. Ja. Og så får vi den Glorious, altså. Det er egentlig ret frækt. Det er frækt forsøg. Men skulle han have taget et touch, måske? Skulle han måske, ja. Men så er det netop det der med, om man har overblikket i forhold til fodbold. Jeg synes, hvis han er en mand, der ikke spiller fodbold normalt, så er det ret godt klaret. Ja, det er absolut, ja. Vi har Jørgens Bak til. Der er lidt kaos igen. Vinder bolden. Farlig sted at smide den væk. Farlig sted. Og så er det Christian Romero. Ja tak. Selvfølgelig. Og så er det igen Tarkovski. Og spørgsmål om, han har brugt al sin energi på sit første løb, eller hvad? Det er en vigtig berøring. Det er virkelig godt kommet ind.
Det er ekstremt godt kommet ind. Vigtig berøring af Ken Legend der. Han står godt dernede. Og han har set, han er offside. Ja, han ligner en, der har spillet fodbold for Glory. Han ser lun ud deroppe. Han har styr på offside-reglen og det hele. Det er allerede, så man har godt med. Jeg gad godt at vide. Vi skulle faktisk have haft alle spillere op til lige at sige, kan du forklare mig offside-reglen? Bare lige for at se, så ved vi, hvor niveauet er. Det er også det, fordi friløberen eneste grund til Glory egentlig får den, er jo fordi, der hænger lidt over på venstre bakken. Ja, lige præcis. Nå, lad os se her. Der er vel lidt et overtal. Okay. Det er lige Christian Kuhlenbach, der lige viser med hæl der. Jeg har altså spillet fodbold før hen i tiden. Det er mange år siden, men jeg har gjort det. Og så er det Dingo. Og Dingo er der vel forventninger til. Ja, det er. Han skal vel gerne kunne tage sådan en situation af her selv. En af de bedre på banen i hvert fald, vi har i dag. Ja, jeg har valgt at putte ham på højre bakken. Det ved jeg ikke lige, måske senere, om der skal komme noget andet. Men jeg kan godt lide det. Altså, det der er overskud her. Han får den igen med lidt pres bag. Ja, men nogle fine kombinationer, de får lavet der. For os lige, og så har vi JK på bolden. Så har vi JK. Pas på, han ikke strækker. Ja. Det er en god idé. Ja, tak, Glorious god. Kommer på den. Han er offside igen. Han er offside. En Saki deroppe, mand. Ja. Der må JK jo lige have overblikket og bruge sine øjne. Han har jo trods alt to. Det har vi ikke alle. Det er mere udnyttet, det køres. Selvfølgelig. Absolut. Vi har ham igen, det er jo en fræk. Igen den der afslutning der, han kan godt lide chipkeeperen. Altså, jamen, jeg kan egentlig godt lide idéerne ved Glory, også fordi igen han er skaldet, og jeg synes simpelthen, det er et kæmpe plus. Det er det. Det giver noget frygt, altså hvis man smækker den ind, og rammer hans panden, så går den i mål. Det gør den. Det er svært at misse i hvert fald. Så er det Anders, der lige lægger den igen ud til Tarkovsky. Og så har han jo det her, den kommer nemlig her, Tarkovsky. Ej, han giver dem problemer, JK bliver fuldstændig sat. Skrop bagud! Jeg tror de har allerede fundet hvad kan man sige, the recipe, YouTube All Stars. De ved bare at sende den ud til Tarkovsky. Ja, så ligger Sønder der. Han skal gøre det bedre der. Det skal han. Han har masser af tid, masser af plads. Ja. Ja, det er lidt skidt. Så vil vi jo egentlig bare lige sige tak til alle, der ser med. Vi er simpelthen over 10.000 seere, det er jo crazy. Det kan jeg godt lide. Og prøv at se, Prodigy og Husum er også tilfreds. Klapper simpelthen også af det. Præcis. Der kan ikke være nogen tvivl, de synes også, det er imponerende. 10.000, der frivilligt vælger at lytte til vores stemmer, Matt, så så har vi gjort et eller andet rigtigt. Så er de trofaste i hvert fald, det kan jeg love for. Og jeg vil også sige, altså jeg kan godt forstå, at de ser med, der er alle mulige grunde til at blive hængende, fordi det er nogle lækkerier, der bliver leveret ind på banen allerede efter kun 8,5 minutter spillet. Og i samme øjeblik, jeg siger det, så sker det der. Oha! Masser af pladsen bliver blokeret i første omgang. Det og hvad så? Samler op. Prøv at lave en lille kombination. Er han med på den? Det er faktisk ikke en dum idé. Nej, det er ikke dumt. Og jeg kan godt lide, at selvom de har masser på banen, som egentlig ikke spiller fodbold, så kan jeg godt lide, at de ligesom prøver de her kombinationer. Ja, absolut. God start rule. Tilfreds. Gnider sig lidt om hænderne. Ja, han har lagt en god gameplan. Ja. Derinde. Christian, der prøver at gå op og presse. Jeg kan jo godt lide, at man går op og presse, men det kræver, at alle andre også er med på bølgen. Nu er det altså Madsen, han er simpelthen har taget hele turen. Helt alene. Lægger han af til Mathias Hjort. Mathias Hjort rundt om den ene. Nej. Det er godt kommet ned i sidste det er godt øjeblik. Men det er klart, YouTube Allstars, der har alt spillet lige pt. Det var også lidt det, vi snakkede om inden. Jeg synes, de har et bedre balanceret hold. Det virker lidt rodet på Brody så lige nu. Det er jo noget, man skal. Det må man tage med i snakken i pausen jo. Absolut. Men lad os se, nu har de har fået lidt ro på. JK, der simpelthen går ind og ja. Hold da kæft. Jeg forstår heller ikke, hvorfor JK ikke står derude. Han er selvfølgelig ikke så høj, men han skal da tage sig. Det synes jeg også. JK skal være klar på den der, hvis du spørger mig. Men Nej. Han skal skyde. Han skal simpelthen skyde. Det gør han ikke. Han er for usikker. Han får den igen. Sønder. Ikke helt der, desværre. Bækkelund indtil videre med masser af gode aktioner. Det er dejligt at se. Jeg er enig. Man kan sige, at Sønder han kan tillade sig lidt nu, når han trods alt er den eneste målscorer. Så har han stadig lidt at have det i. Absolut. Også når man ser så godt ud, altså. Så, Det er jo det. Apropos at se godt ud, Dingo. I gang med at lave lækkerier med et par steppeovers. Der kommer flere næsten rundt om. Lægger den ud. Jeg finder Sebastian ude på bakken. En god takling at komme ned i første omgang. Får muligheden igen. Han står for Jax dernede. Jeg kan godt forestille mig, at Jax han er... Han er hurtig. Han er sådan en lille hurtig en derude, der godt kunne være lidt irriterende at spille overfor. Dejligt lavet, Dingo. God tricks. Det er det, vi skal se. Vi skal bare lige se dem tage lidt mere ansvar ind og få afsluttet. Men nu må vi se. Altså, Prodigy-holdet har faktisk formået at nu bygge spillet op til, at de er oppe på deres banehalvdel.
Så er Dingo igen. Så får vi jo et fedt blik her på Dingo. Og vi ved, det bliver farligt. Prøver. Lægger lov, det er godt overblik. Det er et rigtig godt overblik. God skud, Finde. Der er lidt træk. Og så er der ude i det mål. Og det er ingen andre end Lum. Og han gør det jo. Selvfølgelig. Nå, han gør det. Hvor han arbejder så hårdt på det her event. Og så får han, hvad han har fortjent. Ja. Fantastisk. Det er iskoldt. Der er så mange gode ting ved det her. Dingo, der tydeligvis har taget mere ansvar. Godt overblik. Og Lum. Ja, der lige giver en hilsen ud. På trøjen, der står altid elsket. Det er cute. Det er dejligt. Det er, og det, som du siger, Matt, altså han har, vi ved om nogen, vi har snakket, haft tæt samarbejde med Lum, og han har arbejdet så hårdt for, at det her det event, det skulle stå på benene. Men nu kan han få lov til at nyde det også med et mål. Det er også det, det må være befriende. Altså sådan hard work pays off, det er definitionen af det her, Cross. Lige præcis. Det kender jeg ikke til, desværre, men sådan er det. Men Lum. Dejlig skud. Ja, man tror flot lige, skud, Finde. Det bliver for langt. Og så skyder han netop herovre frem, hvor han kom. Det kan jeg godt lide. Det er kort i hjørne. Det er, fordi den anden side er sgu blokeret. Men det er fremragende. Det er fedt. Og sød hils og fremragende aflæng. Flot jubelscene, ikke mindst. Altså, man burde faktisk have udskiftet M'et i hans navn med et N, for han er Lum. Så Mika og Tobias. Skulle Mika og Tobias have bevæget sig ind på banen? Kom ind på banen. Jeg så også lige efter, så signalerede dommeren, der var en udskiftning. Så kom der en udskiftning på det andet hold også. Men den perfekte start på kampen. Altså begge hold har nu fået smagen af at kunne score. De har fået sulten til det. Ja. Så nu er det jo egentlig bare med at fortsætte Aga. Godt udspark. Det er også lækkert taget ned, det der. Godt taget ned. Det er flot. Det er sådan, der ikke er nogen på den der. Ej. Husk lige at sige undskyld, det er ikke altså. Åh, begge. Der blev Tobias skulle sende efter pølser. Man kunne sende ham ud efter mælk også måske, hvis der ikke er mere af det, kan man sige. Så er det Jesper, der simpelthen også er kommet ind. Okay. Se, det her, det kan jeg godt lide. Smækker den ind over. Aga, den er svær. Han er styr på den dernede. Han ser ret rutineret ud dernede, Aga. Han virker en, der har styr på det. Det er dejligt. Der har styr på det dernede. Også hurtig igangsætning. Altså, spiller ikke noget tid her. Vi får den igen. Fedt overblik. Fedt shot der. Ja, den er altså lidt lum. Den er dum, som keeper, så er den dum. Ja, det er den. Og den er også svær at håndtere, i hvert fald for Jesper. Så er det lige pludselig treer. Desværre ikke nok. Så nu er det Tarkovsky igen. Jeg er lidt spændt på at se Tarkovsky, hvad hans gameplan er, fordi nu har han taget, og det ligner jo også, at det er planen igen. Hvor mange gange kan man gøre det her? Han bliver bare ved. Han efterspørger nogle løb. Han var ikke helt tilfreds med, at der ikke var nogen spilmuligheder, men han vinder. Det kommer i anden omgang. Søndergaard. Og så kommer afslutningen også! Ja! På overliggeren. Mathias Short forsøger at tage den ned. Se. Mathias Short holder altså på. Laver et godt træk. Det lækkert, det så er han helt fri. Kommer rundt om. Lægger den afslutning på? Nej, den røg videre! Den videre! Nej, de står i kø for at sparke, og ingen af dem det har lyst til at ramme målet. Det er simpelthen Mark, der også får sin første chance i kampen. Det er ikke godt nok. For en mand, der har en fortid med FIFA og fodbold osv. Absolut. Jeg er med på, at han ved, hvorfor skolerne lige bliver op under Kraus. Men det kræver bedre her på fodboldbanen. Jeg synes også, det er ballknowledgeen, den halter lige lidt der, men sådan er det. Det kan faktisk have en fodboldspiller med på sin podcast, så kan han lære ham, hvordan man afslutter. Det er jo det. Jeg synes faktisk, at vi har ægget inde på midtbanen. Kieran, synes han, han gør det godt. Ja, Tarkovsky, der jo egentlig var højre bak, men er trukket meget ind på den centrale bane. Jeg ved ikke, om der har været nogle ændringer her. Jeg tror faktisk, Jesper er ude på højre bakken nu. Så vidt jeg kunne se, var det faktisk Tarkovsky, der starter på højre kant. Ja. Så giver det lidt mere mening. Ja. Men stadig meget centralt. Der er lidt udfordring her, og det er dejligt. Det er kontrolleret. Men ligegyldigt været så godt, som han har spillet, altså, så synes jeg bare, at de skal lade her give ham lov til at gøre det, han har lyst til næsten. Det bliver farligt hver eneste gang. Den dynamiske duo er jo på vej ind nu. Guldborg og Møller. Det er rigtigt, ja. Som har lavet et hav af kollaps sammen. Og de spiller jo begge to på samme hold. Lige præcis. Så om der er lidt ekstra spilforståelse, når man kender hinanden så godt. Jamen, det er jo det.
Altså hvis man kan finde en som kigger på dig, som Moller kigger på Guldborg til tider, så har du fået en ærlig på sig. Oha. Det er en dum tunnel det der. Som jeg siger, Kian, så han altså ud til Sønder igen, ligger han videre til Mathias Hjort, så skal det afsluttes. Det er en god skudfinte. Ligger han videre. Det er så godt. Og Aga igen og hos. Simpelthen, de glider altså ind i feltet. Der er kæmpe kaos lige nu. Tarkovsky har altså plads nu. Nu skal han skyde. Og det gør han også. Endnu en blokering. Kommer igen. Og så skal der være ro på. Så er der ro på. Stille og roligt. Jeg har aldrig set så mange gå ind i et felt, mens bolden er der. Jeg tænker også, alle står bare og kigger. Vi vil have noget bevægelse, gutter. Det er imponerende. Oha. Ja, det er flot, glorious. Det er flot og glorious, ja. Men de vinder den altså igen. Det gør de, Mathias Hjort igen. Hjort igen, han er farlig hver gang. Og så. Ja, ja, ja. Så bliver der vist noget. Viser han lige, hvordan det skal gøres. Stille og roligt. Rax. Dårligt første touch, og så vender de den tilbage igen. Det er ikke kønt, nej. Men også fedt nok af Mr. Mo, Mathias Hjort derinde, som mister bolden og selv lige tager løbet tilbage og vender den tilbage igen. Jeg vil jo sige, hvis man skal gå efter Mathias Hjort, så er det jo et højt indlæg eller andet. Det er jo der, hvor han er god, vil jeg sige. Husum. Ja. Han ser ikke tilfreds ud. Det kunne godt være, at det er kaldet nu at få ham ind på banen. Jeg ved ikke, hvad han har tilbud. Jeg ved ikke, hvor han skal spille. Men hvis man har navnet, så kan det kan skræmme det andet hold mentalt, Kraus. Det er altså sådan. Det er Alexander Husum, to meter høj. Altså, hvis han gik foran mig, jeg havde lagt mig ned. Ja, jeg blev kun overrasket, da jeg så ham. Jeg tænkte, okay, man, han er bare mega høj. De holder den inde her. Okay, spændende. Ej, det er yderstændigt. Og det er der, hvor Mathias Hjort, han skal være. Ja. Han skal være bedre der. Han skal søge den. Jeg synes allerede, at det er flere af spillerne, så er rimelig... Rimelig færdig ud. Det er det godt, de har JK. Så er det godt, de har JK. JK med en god bold op til Glorious. Kan han sende videre? Han finder Rax. Holder sig på nede. Fantastisk første touch, men der er offside. Det er ellers et fedt touch, han får taget. Det er det. True. Der laver den klassiske som manager. Jeg kan godt lide det. Altså bare have sine hænder, der flyver rundt, og så se klog ud. Ja. Det er det vigtigste. Og det ene, han siger, det er bare blub, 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 blub. Lige præcis. Vi ved ikke, hvad der bliver sagt. Men det ser klogt ud, det har du ret i. Og altså også, vi får lige redningen igen fra Agassi. Han har været varm indtil videre, Aga. Aga har imponeret mig. Altså sådan, det der, det er ikke for sjov. Nej. Jeg vil i hvert fald sige, redningen han laver op til 1-0-målet der, det er nok den, der har imponeret mig mest. Den havde jeg ikke set komme. Mathias Hjort, jeg må ærligt indrømme, det kunne være på tide med en pause. Manden han... jeg skulle lige til at sige, man må ikke miste den der til Tarkovsky, så havde det gået galt. Men nu er det altså JK, ja, der kan føre bolden frem. Og ligger den også fint igen. Ud til Rax her. God plads. Så er det der, hvor overtallet skal skabes herude. Kan han tage en med? Det gør han rigtig, rigtig flot. Og prøver afslutninger. Ved du hvad? Fair play. Han skulle lige mærke den en gang. Det er dejligt. Nu får vi lavet nogle udskiftninger. Og det ligner jo. Det ligner en David Jær. Det er en Tarkovsky. Det er en Mathias Hjort, der går ud blandt andet. Ja. Jeg tror også, Christian Kuhlenbach er på vej ud for Prodigy's hold. Det er han også. Og så er der så Guldborg, der selvfølgelig kommer ind nu. Guldborg med 420 på ryggen. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide. Absolut. Og så kommer den store stjerne. Ja, I kan selvfølgelig også se det her. Tarkovsky er altså blevet skiftet ud. Hvilket vil sige, at de ikke har fart lige nu. Jeg skal selvfølgelig ikke tale Guldborg ned for meget. Det kan være, at han finder alle andre frem. Jeg ser dog normalt mere Guldborg sidde ned. Så jeg har lidt svært ved at se det. Men han må gerne overraske mig. Så skal han være velkommen til. Så har vi også Husum, der skiftet ind for hvad hedder det? Prodigy. Prodigy holdet. Selvfølgelig, ja. Så skal han være nier. Den er ikke meget længere. Igen, det er det, vi snakker om egoet før. Ja. Du putter den største stjerne op på to. Så, det er det, du gør. Ja. Man kan se, at Mathias Hjort blev faktisk ikke skiftet ud. Han skulle nok bare lige have lidt... Ja, jeg siger vand. Vi ved aldrig, hvad det er, man kunne finde på. Oha. Det er en god duel derovre. Ja, det er det. Det kan jeg godt lide. Ej, det er smukt. Ja, det er fremragende. Han bliver ved. Oha, Rax igen. Rax, han havde lige en dårlig sådan start, og så har han altså bare valgt ikke at holde sig tilbage. Ja. Holder den også ind, det er lidt uheldigt. Jeg tror, han glider lidt på vejen. Og så er der altså lige pludselig Dingo, der har en kæmpe chance her. Han skal bare lægge den af. Kan du score? Han vil ikke. Ej, han skyder simpelthen forbi. Dingo. Så tæt på alligevel. Og Husum står altså på en lige ved siden af. Se, det er der, hvor jeg... Husum, han skal jo lidt tage den her Ronaldo-rolle. Det er mig, der skal have bold. Ja, han skal være utilfreds nu. Jeg skal se noget, gerne kropsbrug for Husum. Det er det, vi har forventet. Holder han altså lige inden her, Rax. Han æver sig jo lidt, og så kommer Dingo alligevel på den. Ja. Det er også svært, når Madsen han står der, altså. Det er det. Fylder det hele med sin abs. Det er jo det. Og biceps.
Og jeg vil også lige tilføje, manden vi så før med det gode løb i nummer 8 for Prodigy, det var Jason Marks. Ifølge JK, skulle han nok være den bedste spiller på banen? Den bedste spiller? Jamen, jeg kan godt se det. Det er jo slet ikke det, især efter den der omgang, han lige havde. Så fik han i hvert fald lige overvist os alle. Nu er det altså igen Dingo. Det her spillet, det kommer fra for Prodigy selv. Ja, og Jack Starland bliver mobbet derude. Det gør han. Vi har ikke set så meget til Jack Starland nu, nej. Så er det jo her, hvor de her står, ja, står og danser lidt. Oh, ja, nej. Det er... Åh, oh, ja. Skal man få at sige for meget, men det er lige før mine to ben, det bliver til tre. Der er ikke noget anti-sim-merge til Dingo efter den. Ej, der. Den skal han høre på, Jax, i rigtig lang tid. Så, der vil jeg jo sige, at der skal bare hukkes af, det gør der også! Nej. Et fremragende mål af Prodigy! Og så har de simpelthen vendt kampen rundt! Come back! Det er jo ingen ringer end Agassis bror, se der! Det er brother love! Det er det, vi kan lide! Og det er jo vildt nok, de har været to store spillere nu. Den ene Agassi med vanvittige redninger nede i buret. Og så har vi altså den anden Agassi bror med, hvad jeg nærmest har lyst til at sige nu allerede, er kampens mål. Det er godt sparket ind, jeg vil dog sige, Hauge, jeg ved ikke, om han ikke kan se bolden på vejen, om der er en, der står i vejen, eller den kan være, at vi kan få den bedre på den her vinkel her. Det er også bare godt sparket. Det er et godt spark. Altså, den lander også lige på jorden inden, så det gør bare, at bolden den kommer lidt hurtigere ind. Så er de altså i front, Prodigy. Efter ellers en fantastisk start med masser af chancer, men Agassi, han har gjort sit job, og, ja. Og hans markspiller belønner ham, kan man sige. Og spørgsmålet er om ham i billedet nu, om han har gjort jobbet, Shrew. Altså, han kan jo godt se, hvem der står bag ham. Ham, der scorede for hans hold, Søndergaard, har han simpelthen på bænken. Det skal der laves om på. Ja, det er nok, går nok ikke lang tid, før han kommer ind igen. Ja, Prodigy's hold meget tilfreds. Masterclass præstation startede rigtig dårligt ud med kampen, men jeg må bare sige, at de er kommet bedre og bedre ind. Det er de, og de har fundet ud af nu, hvem de skal spille på. Altså Rax har gjort en del ud på den kant også, synes jeg. Det er nogle fine indskiftninger, der er blevet lavet. Og den der nedtagning der, det er altså også bare... Og der har vi ham igen, Jason Marks. Læg mærke til ham. Læg mærke til Dingo også her. Igen, ude på det venstre bak. Jamen det er her, det kommer fra. Det er jo det nasty, er det der. Han bliver ved. Ja, han bliver ved, og han skal jo bare ind nu og gøre jobbet. Og den kommer og der, han tipper den! Ej, hvor er det flot! Er du fuldstændig Dingo, mine damer og herrer! Vidi et mål. Ej, peberkværnen kommer i spil. Selvfølgelig gør den det. Det skal den. Det er Dingo. Hold nu op et mål. Og nu er jeg meget spændt på det her YouTube All-Star-hold. Det er jo gået helt den anden vej i forhold til, hvad vi havde... Det er det. ...havde forventet. Der skal ske nogle, ændringer nu. Det ligner, at YouTube All-Star har puttet en Trakowski over på venstre, og så er Mark gået ind på midtbanen sammen med Bækkelund, ja. Som ligger derinde nu. De har også fået David Jær ned på med nummer 7 ned på venstre bakken. Jax, jeg tror, han har fået nok af Dingo. Jax, han blev træt af Dingo. Det kan jeg også godt forstå, fordi han er faktisk allerede afsted igen, mens vi kigger på Shrewl. Og er allerede i gang med at lave lækkerier. Og han kommer altså forbi endnu, man. Kan han få slået indlæg? Det gør han også. Det er et godt indlæg. Husum! Med, men Hauge, sikre hænder. Sikre hænder for Hauge. Det er jo, altså med Husums højde, så vil jeg jo også sige, at læg den da ind over på den her måde. Det er bare Husum, der skal søge den. Husum også, jeg ved ikke. Det ligner, han er venstrebenet. Det er overraskende meget, men det kan vi også godt lide. Ja, selvfølgelig. Endnu ind til samlingen. Shoutout til venstrebenet. Se, og det er jo nu Tarkovski afsted, mens vi snakker om Husum. Der er altså bare styr på det dernede. Det er godt. Er det Mika? Jeg skulle sige, at det der er Mika. Det er simpelthen Mika. Okay, han overrasker selv mig. Nu vil jeg... Han skal bare ned og afslutte. Nej, hvad er det for en bold? Men der er offside. Der er offside. Ej, det havde ellers været meant to be. Og han fandt jo, han fandt sin mate, Tobias. Han fandt Tobias, men det havde da været lidt... Det havde været for meget det gode, måske. Men jeg er sikker på, at det havde de nærmest bestyrket det andet hold, for at det kunne lade sig gøre det der. Det er også det. Det ligger lidt i historien her. Men god generelt tur af Mika. Det er bare meget overraskende. Det kan noget. Så er det altså Tarkovski igen. Jeg tror lidt, Tarkovski har fået sin drømmeposition her på den her venstre kant. Og så igen Mathias Hjort, der smider den væk. Og det er... Hoha. Og så har vi igen Jason Marks. Det er en snydkode at sætte ham ind. Det så husk, jeg skal jo se et løb.
Den kommer der i stedet for Rax. Guldborg, kan han fange ham? Rax 1-1 mod keeperen. Rax gør det! Triller den stille og roligt ind, og så står den 4-1. Og jeg kan se, i samme sekund, så spurter Mark ned til sidelinjen. Jeg tror, Shrewler har fået nok. Der skal ske et eller andet. Mark, han skal i hvert fald have noget vand. Og det forstår jeg også godt, fordi YouTube All-Star, de ligner generelt hold, der er dehydreret alle sammen. Jeg ved ikke, hvad der går galt helt præcis. Jeg tror godt, vi kunne bruge noget mere fart ned i det forsvar fra YouTube All-Star. Det virker lidt som om, at de ikke står tæt nok med hinanden. Men der bliver taget lidt vand. Vi skal ikke undervurdere fodbold. Det er en hård sport. Og for folk, der ikke spiller normalt, der er 26 minutter, som vi har spillet indtil videre. Det kan være meget. Ja, det er nemt for os at sidde og sige her. Vi sidder op og slapper af og sidder ned. Vi sidder og drikker vand og Red Bull, og jeg ved ikke hvad. Ja, lige præcis. Vi har en god tid her, men det er derfor, vi spiller bare kloge, selvom vi ikke er det. Vi prøver i hvert fald. Det er det, vi gør på podcasten hver uge også. Med nogen mening. Det er også det. I hvert fald. Nå, Tarkovski. Jeg lægger den altså over til Mark. Og det er der, hvor man der mangler noget kommunikation for YouTube også. Der skal der være en, der råber ryg eller et eller andet, når Joko han kommer stormende ind mod ham. De får alle sammen lige nogle boldberøringer på her. Det er fint spil ellers. God takter, de viser. Så, og så er Mathias Short, der afslutter, der bliver rettet af. Men bedre. Bedre for ham, ja. Go to Jørgensbak. Og vel egentlig også første Jørgensbak i kampen. Der var et enkelt før. Til det er rigtigt. Credit, tror jeg. Det er rigtigt. Men YouTube også er første. Man kan høre stadion, de er med. Der skal ske noget, når YouTube overstår, de skal tilbage i den her kamp. Og det kunne jo ske her. Sejler lidt det indlæg der, men JK med en fin clearing. Og nu bliver der altså råbt ryg dernede, og det er det, vi kan lige høre. Vi savner noget kommunikation. Rax. Den var ved at gå galt. Fordi jeg der måske er i tvivl, bare lige for en god skyld, så samler vi selvfølgelig penge ind i dag. Det er en charity match. Wings for Life hedder velgørenheden. Det er en almennyttig også, det man kalder en non-profit for en stiftet i 2004. Og nu skal vi lige se, hvad der sker herinde. Jeg fortæller lidt mere om det. Og det var godt. Jeg har stoppet med at snakke der, fordi så kunne vi få til at nyde den der base. Selvom det er det vigtigste, Kraus, så har Tarkovski ikke tid til det. Nej, Tarkovski han vil tilbage i den her kamp. Jeg vil score et mål, altså. Jeg vil score et mål. Han siger, Kraus, når du lige kæft. Ja. Men med det sagt, Kraus, så med jubelscener, så har du mere tid nu. Mere tid. Tarkovski Andersen, han giver lige thumbs up. Nu må du gerne snakke, Kraus. Ja, selvfølgelig. Så jeg var ved at sige, det er en almennyttig, en non-profit fra en snit i 2004. Wings for Life hedder den, som forsker i at opfinde en kur mod rygmarvsskader. De holder årligt noget, der hedder Wings for Life World Run. Samler penge ind til forskning også. Og har faktisk med det her World Run allerede samlet over 280 millioner danske kroner sammen. Og det er et event, hvor alle kan deltage. Professionelle atleter, hyggeløbere og helt nybegyndere. Og det er selvfølgelig vigtigt, at vi får præciseret det også. At det er til den gode sagstjeneste, det her. Og selvfølgelig... Prodigy har jo faktisk lige ramt 100.000 subscribers på kanalen, så tillykke til ham, så får han en silver play button. Det er jo også det. Så får han lidt en form for trofæ for i dag, og det synes jeg, det er det mindste, vi kan forlange, han i hvert fald skal have for det her. Det er dejligt. Så hvis folk ikke har subscribers, som ser med, subscribe. Godt content, høj kvalitet, masser af ansigter, som I har set før. Høj kvalitet kan vi måske ikke rigtig sige om kampen hos nogle af spillerne, men måske vi kan få noget her. Altså, det godt kommer, kommer godt hurtigt ud i keeperen. Det kan jeg godt lide. Ja. Så er det altså Moller, der er lidt rundt omkring. Ja, han har fået svedbåndet på. Eller hvad hedder det? Ja, oppe i pandebåndet på. Lige præcis. Det er fordi, han forventer at skulle ud og tage en sprint. Det får vi jo at se. Han har i hvert fald lagt sig op i front. Ja. Også en spiller er spændt på at se, hvad han kan. Men det er i hvert fald godt kommet ned, det der. Der kommer Moller. Og der har vi ham. Kæmper jeg kan godt lide tanken, men igen, Mika han er overlegen. Og han lægger den jo videre. Sikke en takling af Søndergaard. Søndergaard, han har simpelthen lige taget lidt ansvar. Han har været sådan, det kan godt være, at jeg kan score mål. Det ved folk jo godt. Så jeg går bare lidt længere ned på banen. Ja. Han er alt muligt, mand. Ja. Så er vi okay. Så vi også sagde lidt i optakten. Yndlingsposition. Han er meget tilfreds med at skulle spille den her bak. Ja, virkelig. Han sprang af glæde, da vi sagde til ham. Ja.
Jeg kan også lige afsløre, at der er faktisk nogen, der har spurgt, hvorfor der ikke er flere piger til eventet. Der er slet ikke nogen piger på nogle af holdene. Det var faktisk, fordi JK skulle med. Så man vurderede, at det var ikke safe. Lige præcis. Rebecca var den eneste, der sådan nogenlunde kunne holde imod. Ja, hun tog at tage chancen i hvert fald. Som så. Har der. Oha. Nej. Trakowski. Med det lange træk. Og så tænker jeg, at den kommer igen. Oha. Ej. Han tryller derude. Sebastian ved ikke, hvor han er henne, mand. Trakowski kommer rundt om. Så mangler igen, vi jo nogen inde i feltet. Hvor er løbende? Men Trakowski tager sig med løbet selv. Ui, skyder over. Og jeg kan godt forstå ham. Meget frustrerende, at der ikke er en, der søger den der. Ja, jeg er helt enig. Jeg mangler lidt. Jeg ser en mark på bagerst, der er simpelthen ikke ved det nok. Og der bliver lige klappet rundt omkring. Så Ville Prøvig, der er rundet 100.000 subscribers. Det skal man ikke undervurdere. Det er noget af milepæl, som Cross og jeg aldrig kommer til at opleve. Ja, pretty much. Så, ja. Vi har simpelthen bodycam footage her. Eller nej, det er dronen. Det er simpelthen dronen. Det er dronen. Jeg håber ikke, det er bodycam, det der i hvert fald. Jeg skal også sige, så wow. Man kan flyve, hvad sker der der? Men vi har Rebecca, som står klar nede på sidelinjen med et interview med Prodigy. Nå, Lu, jeg har en lille nyhed til dig. I har ramt 100.000 på jeres YouTube-kanal. Seriøst? Kæmpe tillykke. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt. 100.000 subs. 100.000. Jeg kan få YouTube Play-button. Du får en nemlig. Så er der en lille præmie for i dag. Let's go. Er den ægte guld, ved du det? Du må jo have den. Ej, men altså, jeg har den er rigtig flot. Den er sølv. Nu har jeg også en. Åh, der var en, der blev skadet der. Jeg undskyld, men der var en, der blev skadet. Det kan jeg godt se. Det er ikke så godt. Lad os. Vi sender den op til jer igen, drenge. Tak for det, Rebecca. Simpelthen tak for ord nede på sidelinjen. Tak for ord, ja. Det er jeg også efter at have set det fantastiske spil, der er lagt for dagen indtil videre. Vanvittigt arrangement. Sikkert first touch af Tobias. Jeg vil sige, nu er det jo nu, ikke? Husum, men god bold. Ej, er det godt lavet, det her? Så bliver han bare udladet. Ej, jeg gør det! Og så får han altså sit mål endelig. Endelig gør han. Det er fortjente mål. Det tror jeg ikke, der kan være så meget tvivl om. Ja, Jax, jeg forstår det godt. Han er ikke tilfreds. Jeg forstår det godt. Han har givet op på træneren. Simpelthen. Han gider det ikke mere. Og Rakstar får sit fortjente mål. Ja, og jeg var klar at sige, at det er en af dem, der er imponeret mest på Prodigy's hold. Det var det faktisk, ja. Ikke en spiller, vi ikke kender super meget til. Ja. Men dyrk lige det der. Jeg brækker lige nakken på vejen, det var det, vi snakker om. Hvad for noget? Jeg brækker lige nakken på vejen, det var det, vi snakker om. Det kunne jeg godt lide. Og Shrewl, som I ikke kan se ind i billedet, har simpelthen valgt at gå ind på banen og simpelthen skal ud. Jeg tror, det er Mark, han er meget utilfreds med, hvad der skal ske. Og vi får den altså også lige heroppe fra dronen her. Kører fuldstændig. Og så iskold afslutning. Ja. Hauke, der bliver fanget lidt for meget over ved den ene side af stolpen, måske. Ja, og Shrewl igen. Altså, han er sådan lidt, ved du hvad, drenge? Skal jeg smide jakkesættet, så bytter vi. Jeg gider ikke mere nu. Vi har ikke taget 5 mål på 33 minutter. Ja, det er lige før, han går op og henter også snart. Meget rasende. Det er nok ikke bedre af det, men ja. Nu har de fået Madsen ind igen, og det er jo faktisk også efter, de skiftede ham ud, at de begyndte at ligge lidt nede i forsvaret. Men han vil være sig op på banen. Jeg føler, han, vi mangler ham derinde. Det gør vi. Der var det lidt mere stabilt. Nu har vi en Mark, der simpelthen... Okay, ja, det kan jeg godt lide. Ved du hvad? Det er ikke dumt. Og så er der begge, ja. Som simpelthen afslutter. Prøv den da. Oi! Ej, på overlæggeren. Ellers en flot afslutning af begge. Og det tror jeg altså også bare, man skal prøve lidt mere af, måske. Ja. Kom med en afslutning udefra, altså lige på tæt til kippen, og ved vi selvfølgelig ikke, at han er varm derinde, men altså... Dejligt at se en afslutning for begge, det kan vi godt lide. Ja, lige præcis. Få lige vise lidt skills frem. Han bliver ikke påvirket super meget. Han har også tålmodet med at spille med Quack og jeg på Esbjerg-holdet, så det siger en del, hvor meget tålmodet begge han har. Det kan man sige. Altså ved at runde de 35 minutter, kun 10 minutter tilbage. At første halvleg, som, well, du sagde 5-3, Matt. Vi er allerede et mål fra nåde. Ja, jeg vil sige, nu håber jeg jo bare lidt, at vi fortsætter. Jeg har faktisk ikke lyst til at få min forudsigelse rigtigt. Det havde jeg inden kampen. Ja. Nu gider det ikke. Nej, det kan jeg godt stå. Og Mark her, der lige stepper lidt op. Mathias Short ligger den af. Og så får Mathias Short den igen. Så nu spiller... Bliver lagt af, der bliver afsluttet. Fra. Ja, ja, igen få testet dem lidt af. Ja. Også fordi... Det er ikke mange løb, de får, kan man Nej, sige. Det er meget stillestående fodbold lige nu. Og der mangler vi måske lidt noget løb, både offensivt og defensivt for YouTube All-Star. Nu kommer der en lang bold, og det er netop det, de har problemer med, YouTube All-Star. Det er, når de kommer herop, Prodigy's hold.
og tager de her udfordringer, så er det for nemt. Dingo han løber bare for alle. Altså, hvis han udover holder, selvfølgelig. Sådan der. Ejer han får den simpelthen med alligevel. Det er en god bold. Jeg tror ikke, der er offside. Jeg tror faktisk ikke, der er offside. Han kigger ind over, vil gerne slå indlægget der. Og, er du sikker på det, Kraus? Han vil gerne spille keeperen faktisk. Godt så. Ja. God, fair play. Fair play at spille tilbage til keeperen. Ja, det synes jeg også. Der. God stil af Prodigy der. Bare der lægger den tilbage. Kommer lidt af slangehug. Det er det der, vi skal sigte efter. Så er det altså nu, at Mark han skal ud og vise sig. Ej, det var ikke nu, mand. Det var ikke nu. Det var ikke nu. Det var i hvert fald ikke nu. Han blev efterladt ude i siden af shottet. Jokvester spørger også lidt løb. Jeg tror, at begge hold kunne have godt af en pause. Der. Det kommer der for Rax. Ikke Rax. Han har ikke brug for en pause. Han kører bare på. Så lægger han simpelthen videre. Oha. Husum. Jeg siger, det er optimistisk at skyde første gang efter sådan en bold der, men jeg kan lide det. Det må tyde på noget selvtillid fra Husum. Ja, spørgsmålet er, om man kan få det vekslet til nogle mål også på et tidspunkt. Det er også det. Det er jo ikke kvalitet. Det er jo ikke længere at blive typer, det er jo at blive fodboldspiller nu. Præcis. Ja, så igen. Jackson. Åh, se, det kan jeg godt lide, Mark. Der er sådan, ved du hvad, fyr? Her skal mig en aviser. Okay, never mind. Jeg ved godt, du har tabt nogle kilo, Mark, men du skal bruge dig selv. Lidt ligesom Madsen gør her. Det er jo meget rutineret herude. Tror jeg. Ja, altså alligevel. Vælger at drible ned i forsvaret. Det er også et sats. Mister altså bolden her. Og så er det Husum. Altså lige plads. Igen. Husum! Og igen en fuldstændig skæver. Det er altså også bare en mand på 2 meter, som har set Kai Harvard spille fodbold, det der. Og det kan jeg godt sige nu, for nu spiller han ikke Chelsea længere. Let's go. Det er jo meget, meget imponerende. Men Husum, han kommer frem til de rigtige positioner det nu. Gør han. Rigtig på rigtigt tidspunkt. At han så bare ikke kan... Der er lige en drone, der kører forbi. Ja. At han ikke sparker dem ind, det er jo så, hvad det er. Jamen, vi kommer tættere på, føler. Det gør vi. Vi mangler lige den oplagte, men det er godt lavet det her. Husum igen på bolden. Der er lidt mere involveret. Vækstar-vibes over ham, faktisk. Ja, og første gang... Jamen, det er jo god fodbold, det her. Det er rigtig god fodbold. Sådan det er. Tobias, der lige får lagt noget, og så... Altså igen, Rax, jeg må bare sige, det er imponerende. Husum, han skal kigge op der. Der får den! Han får muligheden her, måske. Ej, Hauke, han har styr på det. Stille og roligt. Det er rutineret lavet. Men en duo med Rax og Husum, den tyder godt. Det gør den i hvert fald, for den ene af dem, kan man sige. Det kræver lige, den anden finder smålstøvlerne frem. Rigtig. Bobby der. Med flot sideskift, så er det Mark. Det er godt set derude. Den skal han bare tage til. Det er flot taget ned. Lægger han af til Tarkovski. Og han afslutter. Og Aga. Ja. Meget, meget sikkert. Og Aga igen, men fint nok igen. Og får nogle afslutninger afsted. Og Aga, der lige leger lidt rundt dernede. Ja, jeg havde lagt ham ned. Giv ham et skæld, Aga. Giv ham et skæld. Lav en sedan på ham. Får den her igen fra Husum. Jamen det er jo... Tanken er god for Husum. Han lader op. Problemet er bare lidt i en fodboldkamp. Der er ikke altid plads til at lade op. Du skal have en afslutning med det samme på. Og det, Så laver han en rød timing i stedet for. Den er ikke står helt god. Imens Mathias Jorl lige er i gang! Ja da! Med at tage noget ansvar! Og der fandt han den frem. De har ikke givet op. De ved det mere end noget andet. Og Mathias Jorl der simpelthen siger tak for i dag. Jeg er på vej væk. Eller hvad? Eller hvad sker der? Er det en Niklas Bender med noget underbukser reklame? Det tager vi også med. Vi tager alt med. Hvad end der foregik der. Målet. Fantastisk. Og igen, vi har efterspurgt det lidt for Mathias Jorl. For vi ved, at han kan spille fodbold. Det er også lidt det. Og han har fysikken til. Han har faktisk alt, der skal til for at kunne score i den her kamp. Og nu har han valgt at tage ansvar til at komme tilbage i kampen nu. Ja. For at lave nogle gode drømme. Det er så altså, flot. En flot skud. Jeg tror faktisk ikke engang, han er venstrebenet. Så det er ret godt afsluttet. Han dribler i hvert fald med højre benet. Han har et bedre venstreben end mig. Og jeg er venstrebenet. Det er og imellem benene også. Det er tørt sparket ind. Den der Mr. Moon er på tavlen med nummer 69. Men jeg synes, det er vigtigt. Vi skal heller ikke have, at Prodigy bare tænker, ved du hvad, vi løber afsted med hele kampen. Altså YouTube også lige får vist, hop på her, vi er stadig med. Bro. Vi er stadig med. Rolig nu. Jo, der lige... Det er godt. Det er for lige slæbet der. Lige så meget, som man nok slæbet i Paradise. Det kan vi godt lide. Han er også rutineret angriber. 30 år, Mathias Hjort. Ja. Det er aldrig for sent at starte sin fodboldkarriere. Det er det heller ikke for JK, åbenbart. Glorious! Der er simpelthen tilbage igen. Set. Og så kommer JK mod Madsen. Den bliver lagt af.
Der bliver afsluttet. Og der bliver, ja. ikke sådan super meget ud af det. Det er ikke helt nok ud af den der, desværre. Det var sådan en fin mulighed. Man vinder den hurtigt tilbage igen, og man kan godt se, at det er en god panarutine. Ja. Lille samspil med JK det er flot spillet! Og så er det Mika! Så er det simpelthen Mika, der kører det! Og det er iskold. Det er altså en mand, der har sat sig for. Enten så er det, fordi han har sat sig for, at jeg kommer til at score i det, det er problem. Eller så er det faktisk, fordi jeg er bare dødtræt. Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, han har overskud til at juble. Han lignede en, der var mere sådan, ved du hvad, det er normalt for mig, det her. Men altså, jeg vil lige give credit til opspillet. Det er JK med et assist. Eller var det Dingo? Det var i hvert fald et samspil. Jeg tror faktisk, det var Dingo. Det var Dingo, ja. Godt opspil igen, det der, at vi snakker om sådan nogle kombinationer, der kommer i stedet. Ja. Det kan vi godt lide. Ja, lige præcis. Og Mika Schultz. Det er ikke dumt. Mika, han er iskold. Igen, det korte hjørne, det kan noget. De har luret den dernede. Lige præcis. Iskold. Lige så iskold, som han er på YouTube. Mest set dansktalende video har han altså at gøre godt med at kunne sige. Det er ikke dumt at kunne sige det. Nej. Og nu kan han altså også sige målscorer i Predator Charity Match 2023. Ja. Jeg ved ikke, hvad han er mest stolt af. Det kan vi måske spørge ham om senere. Det er det. Og 6-3, altså vi er få minutter fra pausen. Vi er et mål fra tocifret. Jamen, vi skal ikke klage. Jeg skal være ærlig at sige, jeg frygtede også, om der var nogen, der var altså nede på så et niveau, at vi slet ikke kunne komme op og få nogle mål, faktisk. At vi havde manglet så meget kvalitet. Ja, det er det, men der, dem, der har kvalitet, har så også lige... De har taget ansvar. Ja, det har de. De har bare... Jeg ser, Dingo har... Ja, den når han ikke. I 6-3, det er lidt øve for YouTube All-Star, fordi igen, de når lige at få et mål. Og så vælger Prodigy så bare at sige, nej, ja. Nej, I skal ikke lige få tæt på os. Vi har en plan om at vinde her. Det var nærmest... Mod JK. Er nærmest, hvor de blev provokeret af det første mål der, og tænkte, hov. Nej, Mika, det gør du ikke. Okay. Nej, det gør du ikke. Nej. Mika sender Jordi efter pølser, og han er en god sport omkring det. Han klapper bare ham. Ja, Mika. Det, altså, ideen er virkelig god, fordi han ser løbet fra Mika. Ja, det gør han. Der er gode tager også igen. Det rører mellem benene. Jeg synes godt nok, vi har set mange tunneller. Og jeg er virkelig fan af det. Mark, hvis han har overblik og smækker den ind over nu. Kian er helt fri ind foran. Det er faktisk en god idé af ja. Mark. Der var to spillere helt fri ind foran, når vi får den. Ej, Mika. Føj. Det er charity, ven. Det er velgørenhed. Det er velgørenhed, det er. Og så vælger han at ødelægge alt om Mathias Hjort's dag. Jeg vil sige, Mathias Hjort, det er næsten lige så pinligt, som at være med i Paradise, det der. Forladen. En nel på sig, men ja, sådan er det. Det var ikke trods alt ikke bunden for ham. Rigtig. Jax, der simpelthen har pivet sig ned igen i forsvaret. Ikke som venstreback, hvad det jo ligner. Nærmere noget højrebackshow, har jeg lyst til at sige. Ja, det kunne jeg godt ligne. Husum, selvfølgelig. Jeg føler jo lidt, at når man er den anden største YouTuber, hvad det jo så er, så skal der også komme et mål i dag. Han skal tage ansvar omkring det. Og det gør Dingo jo også. Dingo tager rundt om massen, afslutter. Og jeg tror, vi spiller NFL åbenbart. Det er tæt på. Sparker den ud til et field goal simpelthen. Ja. Men så kan man også tage, at han altså, jeg er meget, meget spændt på, om Dingo han kan holde, fordi han bliver ved med at tons. Det var lidt det, vi også snakker om med Tarkovsky også. Altså det der med, det selvfølgelig de her sprinte der, det er jo en kæmpe fordel, når man møder spillere, der ikke er så rutineret inden for det. Men det er også turen tilbage, der kan være mindst lige sår, især hvis man ikke får et mål ud af det. Det er præcis. Jeg kan se, at Christian Kulmbach har bevæget sig ind igen på midtbanen for Prodigy. Som vi ikke så meget til at starte med. Men forhåbentlig kan komme lidt mere ind i kampen. Han kan jo starte nu med det. Det er præcis. Det er bare tæt på. Flotte takter af Bobby og sender den altså ud til Kian. Ja, den har han givet op på. For længst. Det kunne godt tyde lidt på, at vi har brug for en pause. Det tænker jeg også. Der er ikke mange løb, der bliver taget længere. Hvad mindre man hedder Dingo selvfølgelig. Det er også det. Så tror jeg, man bare rundt. Gode kombinationer her. Der må jeg sige, det er imponerende det her. Mika med bolden. Ja, så. Se, det der, hvor så kommer der en... der simpelthen lige viser, hvem der dominerer her, er Dingo og Tarkovsky. Det er en fræk aflevering i dybden, det der, men igen. Der styr på det.
Så og bliver der altså fløjtet til pause. 6-3 til Prodigy FC. Efter en første halvleg med ja, allerede flere mål, end vi har predicted på hele kampen. Så hvad siger vi med det? Godkendt første halvleg? Ja, mere end godkendt. Jeg havde jo regnet med de her mål, de ville komme efter 90 minutter, og så kommer de allerede efter 45. Det klager jeg ikke over. Svært at klage i hvert fald, og fint, fint spil, der bliver lagt for dagen. Så, så ja, vi går ned til Rebecca, der står klar nede på sidelinjen. Så står jeg her med Prodigy 6-3. Er vi glade, eller hvad? Hvad siger vi? Vi er så glade. Det er over al forventning. Og at vi kører dem lidt over, det gør ikke noget. Det er sygt, det her jo. Altså igen, atmosfæren er jo vanvittig på den stadion. Det går jo helt amok. Men 6-3, ikke? Jeg får lidt mere på den her hold. Ej, men jeg synes, det er meget, meget imponerende. Og tror I, kan blive med at holde den her? Eller tror, er I bange for, at de overhælder lidt? Vi frygter det ikke lige nu, men det kan jo være, at de virkelig bare får noget gas under vingerne, og så bare flyver os og smadrer os fuldstændig i den her leg. Hvem ved? Hvem ved? Har du noget at sige? Jamen, jeg, altså, jeg, ja, den er sikker. Den er vores. Den er vores. De næste 10 år er vores. Og det halftime show, der kommer lige om lidt. Glæder jeg. Det bliver fuldstændig vanvittigt. Amen. Og jamen, altså, folk er glade, og det virker som, der er sindssyg stemning. Amen, altså. Ja. Det er vanvittigt, det er vanvittigt. Det er fuldstændig latterligt. 6-3, vi skal tage den vildeste halftime. Det skal vi. Op til jer, drenge. De er tilfredse. Well, Greg, sådan far. Nå, undskyld. Der er god musik. Vi sidder meget her. De sætter os lige lidt for tidligere op her, men det er fint nok. Vi er bare klar. Ja, vi er godt kørende. Og det er Prod, så er også. Ja. Men vi ser noget til Rebecca, der står klar igen. Ja, så står vi med, ja, 6-3. Hvad har I at sige? Det er problematisk. Det er lidt skuffende. Jeg vil sige, at der er nogle af spillerne, jeg havde forventet højere niveau af. Men der er plads til forbedring. Det er godt, der er en hel halvleg endnu. Nu får vi lige lov til at snakke igennem, hvad der gik galt. Og så, ja, så finder vi nok en løsning. Det gør vi nok. Altså, et mål, score det første, altså adrenalin pumper, fantastisk følelse, det var bare lige sige skud til publikum, men er vi bagud lige nu, det er absolut forfærdeligt. Da vi kom foran efter 3 minutter, der tænkte jeg, den er hjemme, nu 3-0 inden for 10, hold kæft, hvor bliver det lækkert. Og så er der lidt arbejde at lave i anden halvleg, men ved du hvad, man spiller fodbold i 90 minutter, vi er ved halvlejen lige nu, vi har været gode ved dem, nu får vi lige snakket tingene igennem, og så får vi havgud ud af kassen, fordi det er tragisk. Og så håber jeg, at det fikser det. De føler jo, at den er sikker lige nu, men jeg tror, I har noget ekstra energi, der lige pludselig kommer frem her. Og I har den jo meget heroppe, så det handler bare lige om at få målene. Ja, og jeg er sikker på, at I godt kan. Jeg tror faktisk måske også, at der bliver lavet det, man kalder en halvlejs transfer her. Okay. Simpelthen live tror jeg, vi har købt Danny Krøis til at komme ind på banen som super sub. Ja, altså skud til Danny Krøis, men jeg tror ikke, det kommer til at hjælpe vores chance med at vinde fodboldkampen. Men en fornøjelse er her med. Jeg håber på, at han kan gøre en forskel, fordi lige nu der mangler spillere. Ja, energien er begyndt med at blive blav. Jeg hører også, der bliver gået lidt derude. Altså, det må også være svært at holde pulsen op så lang tid ad gangen. Ja, altså, jeg vil sige, at jeg er ikke glad til det her. Jeg er overhovedet ikke glad til det her, og jeg ved ikke, jeg skal væk fra det forsvar. Jeg skal ikke løbe, jeg skal op og fiske og score igen. Det er det eneste, jeg skal. Ej, det er så stærkt, drenge. Ej, men altså, jeg håber, jeg er spændt på at se næste halvleg, og se om I kan forvente den om, altså sådan... Selvfølgelig kan vi det. Right? Den er ikke afgjort endnu. I har stadig en chance. Præcis. Masser af blod på tanden. Ja, men altså, jeg glæder mig til at se, og så op til jer igen, drenge. Jamen, altså, der sker alt til det her event. Altså nu vi, ikke nok med fodboldspillere, og ikke nok med, at vi selvfølgelig får set nogen, vi aldrig har set før røre en bold. Simpelthen også live transfers. Rygtet om en Danny Krøis, der simpelthen skulle have bevæget sig ind. Vi har fået en here we go på Danny Krøis. Hvad siger vi til det? Jamen, ja, hvad har han at tilbyde? Jeg vil sige, en noget a la Mathias Short. Størrelsesmæssigt. Måske lidt mere på den negativ måde i forhold til Mathias Hjorts muskler, men han kan tilføje noget fysik. Det er helt sikker på. Uden tvivl. Og det er noget af det, vi skal bruge, når blandt sådan her som Rax. Ja, han ligger og truller derude. Det kan de ikke have. Og nu siger de også, at de måske kan pille Hauge ud af kassen. Det er også det. Der bliver taget de her beslutninger, der skal tages. Der er nogen, der ikke har været gode nok, og det ser vi også her igen. Hauge, det er godt nok.
Det er simpelthen godt nok. Tak fordi du gad at være målmand, Hauge. Men farvel og tak. Farvel med dig. Tak, men faktisk nej tak. Velgørende studering, vi er ligeglad. Ja. det skal bare ud. Og så igen Husum her. Jeg forventer mere Husum. Han skal ind og have en ordentlig afslutning på. Det skal han. Enig. Simpelthen. Det er tæt på. Det er meget tæt på Husum. Jeg kan godt se, at du ærger dig. Fordi det var chancen, han leder op her. Men der er ikke tid til det. Han skal møde bolden. Han bliver lige en lille smule bagved. Men ja, han skal bare være skarpere. Det er at være mere klar på den. Det er simpelthen for... Det er ikke godt nok. Nej, han skal til at gøre noget ligesom med Tjerts Hjort. De har cirka samme højde jo. God skudfinde. Ja, og den og der... Noget altså, af en afslutning. Altså, det må jeg bare sige. En afslutning. Fair play. Så ja, jeg kan se, at der var en ude i publikum, der havde et kom nu JK FIFA-skilt med. Ja. Kan vi få security til at fjerne det måske? Tak, eller, det vil vi sætte pris på. Ja, det gider vi ikke at se på. Nej. Men jeg tænker også, nu hørte vi også lidt snak selvfølgelig. Og jeg får faktisk at vide, at vi har Rebecca klar nede på banen, så vi sender ned til hende. Hvad så alle sammen? Er vi klar? Ej, hvor er det fantastisk at høre jer alle sammen. Og altså, 6-3 indtil videre. Hvad er vi tilfredse? Hvem holder vi med? Holder vi med Prodigy? Holder vi med All-Star? Okay, det lyder meget som det samme. Men ved du hvad, hvis I er ude at tisse lige nu, eller lige skulle have en pause, skynd jer tilbage, fordi der er kæmpe, kæmpe nyheder. Fordi det næste, der kommer til at ske, det er helt sindssygt. Ja, hvad siger du, Alex? Jeg vil ikke gå glip af det, der sker lige om lidt. Så hvis I står et eller andet sted, hvor I tænker, jeg kan ikke se banen, så er det bare med at komme tilbage lige nu! Det er helt sygt. Det er først og fremmest, så vil jeg sige tak til alle sammen, der er dukket op i dag. Det er en kæmpe support fra jer alle sammen. Og kan vi også lige få jer alle sammen til at give en kæmpe hånd. Vi har ramt 100.000 subscribers til det her event. Tusind tak også til jer, der sidder derhjemme. Sidst jeg hørte, det var der 14.000 mennesker, der så med derhjemme. Det her, det er latterligt. Slår vi rekorder, eller hvad? Om hvad? Slår vi rekorder? Ja, det er vores første event, så det kan vi jo kun gøre. Det er fandme skarpt sagt. Jeg tror først, at folk på lægterne er ved at være tilbage. Jeg tænker lige så stille og roligt, vi skal i gang med det her. Er I klar til noget fuldstændig latterligt? Er I klar til noget fuldstændig latterligt? Ja tak! Ja tak! Nu skal I høre, vi er så glade for, at I støtter det her event. At I støtter, møder op, har købt billetterne, hæpper på alle spillerne. Og ikke mindst, støtter Wings for Life. Så, som tak for, at I støtter os så meget. Både på YouTube, men også specielt til det her event. Så har vi i Prodigy.dk valgt at donere 1 million kroner! Til Wings for Life. Tak for støtten. I er så fucking vilde, mand. I er så fucking vilde. Det er en fornøjelse. Det er en kæmpe fornøjelse. 1 million kroner. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Ej, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Altså, må jeg lige høre jer igen alle sammen? Men det er ikke det eneste, der kommer til at ske, som er fuldstændig sindssygt. Der skal jo være lidt underholdning. Må jeg synge dem i gang? Ej, jeg vil gerne lige varme lidt mere op her, fordi altså, der skal være underholdning, men desværre har de ikke hyret mig til at synge i dag, og jeg skal heller ikke danse. Men der er en anden, vi har, der kommer og synger i dag. Vil I sige det? Det vil jeg rigtig gerne. Er I med på lige at synge med kort? Ja, er I med på at synge med kort? Min baby bare smil, vi Milano! Mine damer og herrer, byd hjertelig velkommen til Chili!
Og vi er nu tilbage. Det er halvlejtid, og der er lige nu i gang med et virkelig fantastisk show på Gilly bag ved mig. Og det har været en fantastisk fodboldkamp indtil videre. Første halvlej, der blev scoret 9 mål. 9 hele mål. Det gik ikke helt som jeg havde forventet. Jeg troede kampen ville ende 8-3. Men hele 9 mål er der blevet scoret bare her i første halvlej. Den står altså 6-3 til Prodigy.dk. Og der er sket nogle helt fantastiske ting i den her halvleg. Blandt andet, at Prodigy.dk har valgt at donere 1 million kroner til Wings for Life. Helt fantastisk. Og vi glæder os bare virkelig meget til anden halvleg. Og vi er tilbage med vores kommentator. Hvad siger I til kampen? Altså, 9 mål er der blevet skruet her i første. Ja, det er gået over alt forventning. Fuldstændig. I forhold til, hvad vi har troet. Ja. Jeg har brugt så, at vi var 5-3 eller et eller andet, ja. og nu er vi lige pludselig oppe og skruer. Ja, hvad sagde du? 6-3, ikke? Altså, 6-3, næsten 2 cifre nu. Bare på en halvleg. Ja. Jeg synes, der er mange spændende ting. Der er blevet sagt nogle rygter omkring noget live trend for omkring en ny spiller, og keeper bliver skiftet ud og alt det der. Forbeslutninger, sådan det vil gøre noget. Det kan vi godt lide. Det er præcis. Hvad har jeg at sige om det her Here We Go? Ja, live skiftet. Vanvittig transfer, bare drop midt i pausen, altså. Men så skal man også være utilfreds. Jeg tror, han er utilfreds. Ved I, hvad det skyldes? Jo. Ved I, hvad det skyldes? Transfer? Ingen idé. Jeg tror bare Shrewel, han har tænkt, ved du hvad, det fungerer ikke det her. Vi skal have Kreuz ind. Ja. Manden. Altså, om man kan tilføje kvalitet, det ved jeg ikke lige. Men han kan tilføje... Han kan tilføje energi. Lige præcis. I to minutter, tror jeg, han holder også. Så går den nok ned ad bakke. Men indtil da... Hvilke to minutter? Dreng, første halvleg, har den overgået jeres forventninger? Det har den. På alle mulige måder overgået vores forventninger. Ja. Som Matt også sagde før, det her med, vi sad og snakkede om sådan, om kom der en 8 mål måske? Vi har overgået det på en halvleg, det er fuldstændig fedt. Og det er bare fedt at se altså, den energi, der er fra nogle af spillerne. Selv dem, der ikke har niveauet, giver stadig 100%. Og det synes jeg bare er det vigtigste ved det hele. Jeg synes, der har været en god blanding af spillere, der ikke kan finde ud af at spille, og så samtidig med noget høj kvalitet, hvor de stadig prøver at kombinere. Det kan godt være, at ham her spilleren han er dårlig, men jeg skal nok spille ham alligevel, fordi så prøver vi. Og så tager vi den derfra. Så er der også bare spillere, vi ikke havde forventet, der kunne spille så godt, som 100%. De har gjort. Mika inde på midtbanen, Raks ude på kanten. Der har været mange, hvor vi ikke havde forventet det niveau. Ja. Har I regnet med så meget kvalitet på hvert hold? Hvad siger du? Har I regnet med så meget kvalitet på hvert hold? Nej, jeg tror ikke rigtig, vi havde regnet med så meget kvalitet igen. Altså, jeg tror, vi var sådan lidt, nu ser vi, hvad der sker. Men det er tydeligt at se, at dem, der godt kan finde ud af det, bingo, og så nogen tager ansvar. Det snakker vi også lidt om på kommenteringen, at altså, dem, der ved, hvordan det skal spilles, de går lige forrest og så videre. Men som vi også sagde, så selv sådan en som Mika og så videre. Hvor kom det fra? Altså, han har lavet flere ting. Han har måske lavet den bedste tunnel i første halvleg. Den på Mathias Hjort, han laver. Der det var nasty. Mange det kender du til. Og ja, det har jeg kunnet. Jeg elsker at se de tunneller. Ja. Jeg var jo helt chokeret. Ja. Der har været mange tunneller, og det synes jeg er fedt. Ja. Og de skal bare gå efter dem. Ja. Jeg synes også, at Bækkelund har gjort det fint inde på midtbanen, men også lavet et par tunneller i der. Absolut. Og vi har haft mange langskud også, hvor de har en overlægger og alt muligt. Ja. De overrasker mig. Alle dem. Fuldstændig. Anden halvleg, dreng. Ja. Hvad tænker I? Ja, altså ligegyldigt hvad i anden halvleg, så skal vi have... Vi skal have Shrewel, hvad hedder det, YouTube All-Stars, til lige at skrue lidt op for det en gang. Altså, fordi det er som om, så endelig kommer de op og scorer et mål, om så går Prodigy's hold bare ned og scorer et mål i stedet for. Altså, der mangler lige noget kvalitet at finde hinanden, nogle kombinationer osv. De kan jo tage inspiration fra Prodigy's hold. Det er en simpel 1-2-aflevering, og så er man igennem. Jeg tror, det er det, der skal til. Generelt set så for YouTube All-Star, vi skal se nogle flere løb. Vi skal se noget mere energi. Fordi der er mange tider, hvor Tarkovsky eller whatever, så kommer han op ad kanten. Og så er der 0 i feltet. Og hvis der endelig er nogen i feltet, så går de jo rundt, som om, at bolden ikke er i nærheden af dem. Ja. Så ja, vi skal generelt se noget mere vilje. Ja, det synes jeg også. Det er faktisk mere det, vi skal. Lidt mere energi. Og nu til det helt store spørgsmål. Ja. Tror I, YouTube All-Stars laver et comeback? Jeg holder jo fat i min prediction med uafgjort, og så måske straf. Jeg ved ikke engang, om vi går i straffespark, hvis det bliver uafgjort, eller hvad der sker. Men
6-3, altså lige nogle basser fra YouTube Allstars, få lige Krøjs ind, ligger lige standarden, og så tror jeg derfra, at så kan de godt lave et comeback. Og så har vi en spiller her. Jeg har fået lov til at komme herover og hilse på jer jo. Så det er stor ære. Perfekt. Hvordan har du det? Helt fantastisk. Altså, endorfinen er jo tårnhøj. Ja. Bare det første skridt at komme ind på banen, det giver simpelthen så meget. Jeg kan godt mærke, at næverne er der stadig. Men det der med at kunne score og komme ud til fansene og ens familie, der står klar, det er det bedste, der kan findes. Hvordan er det at spille inden på sådan en fantastisk dag? Det er simpelthen så sjovt. Man kan se, der er lidt blod i øjnene, og man vil rigtig gerne vinde. Men altså, hver gang man har lavet et eller andet, så får man bare det der smil igen af alle. Og alle er på samme vibe. Altså, folk skal bare have det sjovt og have det godt. Og vi er alle sammen enige om, at vi vil rigtig gerne have Husum til at score. Så vi prøver så vidt muligt nu at få ham ind i boksen. Ja, det har jeg haft et problem med. Foran 6-3. Ja. Hvad vi gør for at holde fast i stilen? Altså lige nu så prøver vi jo for alle vores, i hvert fald hurtige spillere, lige til at få en pause. Men for os handler det ikke bare så meget om at vinde. Vi vil rigtig gerne vinde selvfølgelig, men vi vil rigtig gerne have, at alle os har det sjovt. Men en fortsat føring, det gør vi med at Agassi dernede på målet bliver ved med at tage, når de endelig kommer nogle skud. Og så er han skidegod til at lægge den op, til vi er klar. Så når vi har Dingo på kanten der også, så er det bare ind i boksen. Ja, det er præcis. Altså, han løber fandme, altså, som man kunne høre på FIFA dengang, solen sort. Det er ikke engang løgn. Det. Vi sad også og snakkede om, hvor lang tid går der lige, altså hvor langt, hvor meget energi hvor har han. Ja, det er løbet frem er fed. Ja. Den tilbage, det er noget helt andet. Den hårde, ja, det er det. Hvad siger han til det? Er der stadig energi i ham? Jamen, han er jo også fyldt af glæde og adrenalin. Ja. Men han vil også gerne selv lige op og vise de tricks, som han allerede har set over på kanten. Ja, han fyrer det ene trick efter det andet. Ja, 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 ja. Og det er jeg ret sikker på, at han er ude derhjemme. Det har han 100 procent. Han har været forberedt lidt. Ja, jeg har godt hørt, at han stod foran spejlet og lavede nogle Ronaldo-jobs også. Så de er klar. Ja. Jamen, altså, hvis man kan ligne Ronaldo, så er det vel fint nok. Det er jo det. Så er det godkendt allerede. Ja. Yeah. Hvor mange mål regner I med at score i anden halvleg? Altså, jeg står jo til holdet, hvis vi lige dobler scoringen op til en 12-6, så ser det jo rigtig godt ud. Men når jeg realistisk ser, så begynder folk jo at blive trætte nu. En god 9-5 måske, det kunne da lyde meget lækkert. Ja. Ja. Jeg har haft nogle gode aktioner i den her kamp. Altså, vi startede lidt skævt ud i første halvleg, hvor man godt kunne se, at Allstars havde alt boldbesiddet. Men nu så har vi videre med godt spillet op i angrebet. Ja, jeg synes også, at jeg er modbevist lidt, fordi vi satte egentlig YouTube Allstars som favorit anden kamp. Vi synes, det var mere balanceret hold. Hvor nu føler jeg, at den har vendt lidt, og jeg føler også, at der er mere overskud over jer. Lidt mere vilje også. Ja. Det er lidt det, vi mangler for YouTube Allstars, hvis de skal tilbage. Helt enig. Helt enig. Ja. Ring, har I nogen spørgsmål til vores spiller? Jamen, altså, jeg er egentlig bare spændt på, hvad altså, til anden halvleg. Nu har vi jo hørt lidt rygter om, at en Krøjs måske laver en transfer midt i det hele. Hvad tænker I om det? Altså, det kunne da være sindssygt spændende. Ja. Nu har jeg også kendt Krøjs fra tilbage i folkeskolen, så lige at kunne se ham hoppe ind på banen, ej, hvor det kunne fedt. Da være mega fedt. Kanon. Ja. Men kommer det så at gøre en forskel? Selvfølgelig. Krøjs kan da godt et par tricks i ærmet, tænker jeg. Ja. Så er det bare for hvilken forskel for holdet det gør. Det er jo så også det. Det kan jo både være dårligt eller dårligt godt, altså. Det er jo det. Ja. Men det er fedt. Hvor meget regner I med hver vind den her kamp? Hvad for noget? Hvor meget regner I med hver vind den her kamp? Hvor meget vi regner med at vinde kampen? Ja. Altså, i hvert fald lige vi skal op på 2 cifre, ikke? Ja, det tænker jeg. Så ser det rigtig godt ud. Ja. 2 cifre? Ja. Ja. Det tænker jeg. Så er vi godt hjemme. Det skal det være. Det skal det være. Skal du ikke også op og score? Jo, det er vi. Fedt nok. Det skal det være. Mange tak. Selvfølgelig. Okay, drenge. Vi skal snart i gang med en anden halvleg. Hvad siger du? Vi skal snart i gang med en anden halvleg. Ja. Hvad tænker I? Jamen, altså, den der krøjs, den der bombe, der kom der. Da den kom midt i det hele, var sådan, okay, altså, det kan jo ændre det hele. Altså, måske ikke lige for kampens udfald, men for... For humorens skyld, altså, der kan komme nogle sjove øjeblikke. Men som jeg var inde på før, altså, Shrewel skal... Han var også ude på banen på et tidspunkt. Shrewel, han var jo helt utilfreds, lige pludselig. Jeg håber, han går ind i pausen lige og siger, gutter, det der pis der, det gider jeg ikke mere. Skal vi lige have skruet noget tempo op? De kom jo foran 1-0 hurtigt, og de har jo haft gode chancer. Hvad tænker du? Prøv, jeg tænker ikke så meget. Jeg tænker egentlig bare... At YouTube Allstars, de skal gå ud, og så skal de til at satse lidt mere. Ja. Og så skal der skal til at være nogle mål nu, fordi vi vil gerne have lidt tættere. Hvis de lige kunne få et mål eller to hurtigere, så får vi kampen lidt mere tæt.
Og så begynder næverne også at spille ind for Prodigy, så bliver det mentalt dele. Så jeg håber, at Shula har været med. God team talk. Ja. Ha' at de stadig tror på det, selvfølgelig. Lige slappet dem alle sammen. Bum, bum, bum. Præcis. Og så tager vi en hel bare derfra. Ja. Og dreng, nu var I jo... I havde jo overtaget Fabrizio Romanos rolle. Yeah. I havde kaldt den Here We Go. Det er det, Here We Go, ja. Præcis. Jamen, hvor kom den fra? Det ved jeg heller ikke, altså hvad... Og så også bare grøjse af alle mennesker. Altså, du får lov til i en charity-kamp at lave en transfer. Og du er bagud. Er grøjs den rigtige at hive ind der? Jamen ja, det er også det, er han svaret. En spiller, der potentielt kan spille 25 sekunder ish, har en sprint i sig, måske ja. Potentielt, hvis man kan definere det som en sprint, når han sprinter. Det ved vi heller ikke. Men vi må se, om han har svaret. Det kan også være, at energien fra hans side af kan give de andre noget. Okay, drenge. Tusind tak for i dag. Selvfølgelig. I skal vide, så kommer vi ikke ind til at yes, tak for det. Og vi er nu rigtig tæt på anden halvleg. Det bliver rigtig spændende at se, hvad der kommer til at ske. Der står som sagt 6-3 til Prodigy.dk. Spillerne er lige så stille i gang med at varme op. YouTube Allstars er allerede inde på banen, men det er klart, de er også bagud, så de skal selvfølgelig være klar for starten af anden halvleg. Det bliver rigtig spændende at se, fordi der har været det her transfer in Here We Go under anden halvleg. Og det havde kommentatoren allerede kan. Så nu har vi vores eksperter her. Hej gutter. Hej så. Hej, det godt? Meget godt. Fantastisk kamp. Nyder I ikke den her kamp? Jeg synes, det er, jeg er meget overrasket over det høje niveau og evnen til at stå meget langt tilbage i banen. Ja. Første halvleg 6-3. 9 mål. 9 hele mål er der blevet scoret i den her første halvleg. Havde I regnet med det? Jeg må sige, at jeg har set mange fodboldkampe, men jeg tror ikke, jeg har set 9 mål på en halvleg. Det er lidt sløj defensiv, vi kører med, men jeg tror, det bliver en spændende anden halvleg. Man kan sige sløj defensivt, men er det to meget offensive hold? Det er to meget offensive hold. Jeg ser ofte 6 spillere stå oppe og vente på bolden kommer frem, hvilket er en meget imponerende og jeg vil sige ny teknik. Man så også mange mængder i boksen på samme tidspunkt, er det ikke rigtigt? Jo, og så synes jeg også, der er mange, der laver den her. Altså, form er der ikke helt fra gutterne derinde, men jeg tænker, de er ved at finde systemerne nu, så det bliver en god anden halvleg. Dreng, vejret, har det været en problematik i dag? Jeg synes ikke rigtig, vejret har spillet så meget ind, som jeg havde frygtet egentlig. Der er jo ikke spillet så meget på de lange bolde, som jeg havde frygtet til sådan et meget blæsevejr her i Fredericia, men jeg synes, det er fornuftigt. Det er fuldstændig rigtigt. Hvad tænker I om anden halvleg? Jamen anden halvleg, det bliver også en målrig affære, tænker jeg. Jeg tror, at der kommer nogle udskiftninger. Der er nok nogle forsvarsspillere, der gerne vil op og lege lidt med nogle mål. Og så tror jeg, det bliver underholdende, ligesom første halvleg var. Det helt store spørgsmål er om YouTube Allstars. De kan lave et comeback. Tror I, de gør det? Jeg har jo set Jackstyle eksempelvis stå meget langt tilbage i banen. Og som Jeppe siger, vi skal have nogle forsvarsspillere frem. Jeg tror, at Jackstyle, han bliver anden halvlegs helt store stjerne. Det tror jeg gerne på. Drenge, nu spillerne i gang på banen. YouTube Allstars var allerede inde som de første på banen. Siger det noget om, hvor meget de har lyst til at komme tilbage i den her kamp? Altså, jeg har set Mads Gottlieb, hvor han har altså ild i øjnene. Der kommer til at blive gået til stål her i anden halvleg, så det bliver altså ikke for sjovt. Det bliver en vild halvleg. Mega fedt. Tusind tak for det, drenge. Det er også det, takker. Og vi skal nu stille og roligt i gang med anden halvleg. Spillerne er altså inde på banen. Både YouTube Allstars og Prodigy.dk, de er klar. Basen er klar. Der sidder som sagt over 4.000 tilskuere på stadion. Over 10.000 har været med til at se live stream. Det bliver mega fedt. Der er store forventninger til begge hold. Begge hold har været virkelig offensive i den her kamp. De har været lidt sløje ved defensivet. Begge målmænd har haft nogle fantastiske redninger. Og det bliver bare virkelig spændende at se, om YouTube Allstars kan lave det her comeback. Eller om Prodigy holder deres stime og vinder kampen. Tusind tak. Så er vi så småt ved at være klar med anden halvleg igen. Tak for det, Anusha. Og vi kan se, at spillerne så småt ved at finde sig på plads derinde. Får lige trillet lidt bold, der får lige givet de sidste sprint ind. Marcus kunne jeg se med en meget skæv bold. Han er en, jeg forventer lidt mere af i anden omgang, men jeg kan høre, at Rebecca står klar med et interview nede ved sidelinjen. Ja, jeg står klar hernede med 2 skønne drenge, og
Altså, fantastisk vejr, fantastisk musik. Er I klar igen? Alt spiller jo. Altså, alt spiller lige nu. Og den der, hold op, den der check der, 1 million. Altså, det var gåsehud. Stemningen her, det hele er så fedt. Fuldstændig. Hvad tænker du? Altså, det bliver kun vildere og vildere, det her nu. Nu går vi ind til anden alder med en føring også. Altså, det er jo bare... Jeg var nervøs til at starte med. Jeg er stadig nervøs for eventet, men det er overalt. Altså, det, hvor er I vanvittige derude? Hvor er I sindssyge? Jeg ved ikke, hvor mange der sidder og ser med lige nu, men holy shit, det går amok. Altså, det er så fedt. Og Jokker, jeg synes, det er så fedt, du er her i dag og spiller med. Jeg synes du selv? Altså, hvad? Altså, det her er jo en drengedrøm. Jeg har elsket fodbold hele mit liv. Og spillet fodbold her til et fedt formål. Fed dag, vejret spiller. For eksempel, pisse fedt. Det er fuldstændig fantastisk. Men vi skal op til drengene igen, så held og lykke. Tak for det. Ja, tak for det, Rebecca. Du sagde, du stod med to fine drenge. Jeg ved ikke, jeg kunne kun se lå, men jeg ved ikke, hvor den anden blev af, men fint nok. Jeg har jo lidt breaking news, skal jeg være det at sige. Ja. Som du bliver meget skuffet over. Nej. Krøjs skal ikke ind. Nej. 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 Det ødelægger lidt charme, men ved du, hvem der kan redde det, Kraus? Hvem kan det? Redde kan det kan Rebecca sikkert. Det kan hun. Hun tror nemlig dernede igen. Det bliver meget bedre, og dreng, der er kommet ny energi, der har været musik, altså hvordan er stemningen? Er der højt humør? Lækker koncert. I pausen så har vi lige fået snakket tingene igennem, og jeg er jo kaptajn på en synkende skud lige nu. Og det er sådan, at mandskabet de har taget styringen. De har simpelthen selv lagt planen her i pausen. Okay. Så jeg forventer, at nu kan jeg læne mig tilbage, og så se om de kan gøre det bedre, end jeg kunne i starten i hvert fald. Ja, meget spændende. Jamen, altså, det kræver jo lige lidt mål for at overhale, men altså, har I nogle nye gode planer? Altså, jeg har sgu ingen planer. Jeg har heller ikke hørt, hvad vi har snakket om. Jeg skulle bare have et billede med Chili, og det har fået, og nu er min dag perfekt. Jamen altså, det er jo også næsten det vigtigste. Det er jo som sagt charity og god musik. Men held og lykke derude, drenge. Jo, tak. Op til jer. Ja, Søndergaards mentalitet kan vi måske tvivle lidt på. Men samtidig med det, prøver jeg at få et billede med Chili, så burde dagen jo også være tilfreds. Jeg vil dog sige, der er andre ting, jeg skal fokusere på lige nu, Kraus. Ja. De skal tilbage i kampen. Absolut. YouTube All-Star. Jeg har været lige hurtigt nede for fat i Mark, som jeg blandt andet blev rykket op på en 10'er af, hvad jeg hører nogle rygter om. Spændende. Var heller ikke selv tilfreds med sin afslutning, han havde som den eneste. Men han kan godt komme tilbage. Mads tegnes for nede forsvaret, dirigerer lidt. Det er også det, der er brug for ved YouTube All-Star, fordi det er fint nok, de kan score, det har vi jo set. Men det er jo mere med at forsvare efterfølgende, så man ikke stiller sig tilfreds, nemlig, når man endelig har scoret. De skal jo tilbage. Vi mangler 3 mål. Nu har Hauge igen røget ud på markspillere, man kan tydeligt se ham med de blå shorts i hvert fald. Ja, ja. Det skal der ikke være nogen tvivl om. Skal vi se, hvad han kan. Og så er det simpelthen, hvem er det, der er røget ned i målet? Det har jeg lidt svært ved at se, skal jeg være ærlig at sige. Ja, det kan vi blive lidt klogere på det senere. Du havde en update på noget med Krøjs, siger du? Jamen, Krøjs skulle ikke ind alligevel. Nej. Jeg ved ikke, om det havde noget med kontrakten at gøre, med løn, eller... Han var utilfreds måske. Der er ikke blevet skrevet under endnu, eller andet. Og det er jo lidt vildt, fordi du sagde, der var here we go, Kraus. Det plejer jo at betyde, at det faktisk skal ske. Men sådan det jo. Ja, man kan tage fejl, selv som Fabrizio Romano 2.0. Sådan kan det gå. Nu brugte vi også kun hele... Så er der også brudkrig dernede. Det kan vi også godt lide. Ja, lige præcis. Det indgår at skrive sig, der er enten bruder eller kysler, det ved vi ikke. Det kan også være begge ting. Det kan det også. Why not? Det kan det også. Men igen, det er spændende her fra start, hvem kommer ud med mest energi, fordi folk har jo lidt reset nu. Nu er det Mark her, men en okay... Ja, ideen var god. Ideen var god. Jeg ved ikke, Hauge, det slår mig lidt som en hurtig spiller. Apropos hurtig, så var det meget, meget tæt på at lykkes derude på venstrefløjen. Ja, men den har været ude over, sidelinjen. Det er altså rutine derude i Guldborg. Han er sådan lidt, jeg behøver ikke løbe med, fordi jeg ved godt, den går ud. Han havde set den på forhånd. Ja, lige præcis. Så man er så også lidt overlegen der. Spørgsmålet er, om han kan tillade sig at være overlegen, når man er bagud. Og jeg er stadig lidt usikker på, hvem vi har fået på... Det er godt touchet til Kors. Hvad jeg ved, det er i hvert fald, at det var et fantastisk udspark, og lækker taget med af Tarkovski der. Men så igen, røg lidt tilbage. Lidt stille og rolig start. Yeah. Jeg tror ikke, de vil... Som sagt, der er jo 5-5 minutter. Så vi har en masse at gøre med. Men det der, det må jo ikke ske. Det må ikke ske fra Mads. Nej, men det er godt læst. Det er rigtig fint læst. Nu er det op mod Søndergaard. Der simpelthen skal duellere mod en dingo. Ude på kanten. Jeg har undret, hvem end der står for dingo i den her kamp her i hvert fald. Det er også det. Men han lader ham slippe i den her omgang. Uha, der er et forsøg på Rainbow Flick, der ikke lykkes, hvad det ligner. Ikke helt.
Og Mathias Hjort, der lige er nede for at prøve at tage lidt ansvar. Så er det der mod fysikken, lige præcis. Fysikken skal ind der. Men jeg synes, det er sådan lidt stille og roligt i starten på anden halvleg. Det er som om måske, altså Prodigy har jo ikke noget at jagte YouTube Allstars, er måske sådan lige påpasselig at se, hvor har vi dem bold. Henne. Det er en god bold. Men de bliver bare ved Prodigy her. Det er en god. Har god tid. Ligger hans krop bagover. Det er så. Jokko, du skuffer mig. Ja. Rigtig, rigtig meget. Så er vi vant til det. Alt er som det plejer. Det er fint fået ned i hullet der. Til Trakowski. Gerne have nogle løb stadigvæk. Så tænker han, ved du hvad, jeg tager den bare selv. Jeg tager bare turen selv. Falder til Bobby. Finne trækker afslutningen. Afslutter! Og tæt på. Vi får en reducering her. Havde ellers været en god start på anden halvleg for YouTube Allstars her. Perfekte start, Cross. Det mindede lidt sådan, du ved, om min første gang, ikke? Altså, tanken er god, den gik bare igen. Det kender jeg godt. Men sådan er det jo. De momentum bygger de på, og det kan vi godt lide. Og det skal de fortsætte med, og det kan vi se igen lige om lidt, at de simpelthen har opsnappet bolden igen med til short, men bold op til Mark. Uha, der stempler. Mark, han er ligeglad. Mark, han er sådan, jeg skal vinde her. Så bare igen. Ja, ja. De der udspark der fra Agassi, det kan noget. Den går op og vinde den. Ikke den højeste på banen, men får den lige prikket videre alligevel. Det rutinerede af Mads. Han er nu fan af Tottenham, så han er ikke vant til at vinde. Så er det måske fint nok, at han kommer på årsforholdet. Just det. Jeg tænker, i dag det er nok det tætteste, han som Tottenham-fan har været på et trofæ. Hvis de vinder, så kunne de. Nu er der meget plads. Nu er det altså en 4-2 situation til Korski. Ja, for afslutningen. Og det er egentlig godt forsvar. De står i en 4-2 situation. Det er det. Får han presset. Kommer ind og blokerer. Får et hjørnspark. YouTube Ballstars. Ikke noget, de har haft store succes med. Men det kan jo være lige i pausen, at Shrewel har været der og sige, hey, prøv at kramme en medspiller på indlægget. Just det. Ja. Og der er lidt, lige om lidt, så tror jeg, at vi måske får et. Vi får i hvert fald et droneskud, men hvad jeg kan se, så er det en Trakowski, der ligger ned og har noget krampe ved at gå ud fra. Ja. Hvilket også giver mening. Han har løbet meget. Og det er også, de har lige været ude i pausen. Ja. Heldigvis på benene igen. Indlægget kommer ind her. Og ikke med lidt usikre hænder. Men det er jo, altså selvom det. Skal vi selvfølgelig lige se, om alle er okay. Jeg tror lige, at han lige skal have været en stor mand, der rører ind på ham, nemlig. Han vinker ud til, dommeren vinker ud til lægestaben og siger, at der ikke er behov for, at de kommer ind på banen. Så det ser heldigvis måske så slet ud, som man kan frygte. Ja, heldigvis fint tegn, for at alt skulle være okay. Men det er lidt det, de skal, YouTube Allstars, som vi sagde. Altså, få nogle høje indlæg ind til Mathias Hjort, fordi han tror, og nu. Nu ligger massen gaming ned og laver koldbøtter, åbenbart. Simpelthen også har slået sig, og Trakowski stadig strækker ud på kanten også. Der sker en hel masse ting, men det vigtigste af alt er, at er okay. Ja, godt at se ham på benene igen, og godt at se Trakowski på benene igen. Det sidste, vi vil have selvfølgelig, er, at vi ser nogen gå ud med skade eller lignende, og for den slags skyld grimme skader. Men vi fortsætter heldigvis. Det er og igen, han står lidt alene, Trakowski der, sådan, og bliver lidt utilfreds. Men der er ikke flere, der hjælper ham. Jamen, jeg tvivler faktisk lidt om Trakowski, måske stadig døjer lidt med den kampe. Dingo, der egentlig gør det, han skal for ikke at brænde nok lidt. Det kan man sige. Ja. Det er rutineret. Det er det vigtigste. Og han ser altså også. Kondien har været bedre for de fleste. Det kan man sige. Predator ikke giver tactical info. Ja, men han mangler armene. Nå, der kommer de. Hey, han lavede tegnet til. Udskiftning. Der kom noget der. Ja. Så, lidt kan han da. Spørgsmålet er, hvem han vil pille ud. Om det er på grund af noget skade, eller om de bare føler, at de skal skrue lidt op for energien. Nu skal jeg være ærlig at sige, jeg var lige nede på, der simpelthen, den kører videre, og Mads har slået sig, spillet bliver stoppet. Jeg skal jo være ærlig at sige, at i forhold til skader, som det ligner, at vi har meget på. Der var en, som havde forberedt. Jeg mødte ham nede på toilettet, og det skal lyde forkert selvfølgelig. Og han var også. Han gik forbi sådan en lægeting, der kan blive hentet i, og han sagde, at det er den, de skal mig. Så han er forberedt. Okay, han er på, klar. At anden halvleg, det kunne godt blive brutal. Ja. Det er klart, det er de sidste minutter, og det ligner. Der bliver i hvert fald lidt udskift nu til bænken omkring massen. Ja. Den er ikke helt god. Det er lidt øv. Og lidt en rodestart, vi også har fået her, altså nu allerede med flere, der er gået i græsset. Det ser virkelig godt ud for massen, det der.
selvfølgelig ikke rare billeder at få herfra. Det ligner heldigvis, at han kan komme op på benene igen. Han humper en lille bitte smule, så det kunne godt være, at han er... Det kunne godt være, at han er på vej ud, tænker jeg her. Det bliver klappet af banen her. Det var altså ikke dømt noget frispark, skal vi lige huske på. Nej, der er blevet sat en linje tydeligvis. Og hvis linjen er sat til, at Madsen går ud med en skade, så vil jeg sige, at linjen kunne godt være for høj. Ja, det er det, men dommeren her ikke... Ja. Han er vant til at dømme lidt mere intensitet, så det... Jeg er sgu lige glad med, du. Så har vi også gået billedet. Jeg tror selvfølgelig at føle baglige Jokko, vi kan stadig se en lille mere. Jeg ved ikke, at Jokko han prøver at bestikke dommeren der engang. Ja, han er sådan, hent pengene hængende på den der 1 million der, den skal bruge ham. Ja, lige nu her. Går til dommeren. Ja, gode ting, gode ting, rigtig gode ting. Kan han også slippe den igen? Han bliver ved. Ja. Okay. Han får den med alligevel. Ja. Men det kunne godt blive lidt for meget det der. Lidt for meget det gode måske. Apropos gode ting. Godt første touch her, og... Det er synd, fordi det er faktisk et godt touch, at han får med, og så er det bare en ærgerlig. Han ved det godt selv, Mikael. Ja. Han ved det godt selv. Vi kan tale om lidt for meget op i pausen, tror jeg. Den afslutning får vi altså lige igen, der sparker nærmest et hul i luften, men ja. Ved du hvad? Det kan også noget. Imens, I ikke lige havde billede på det der, Lum, han... Eller Kranz blev måske lige nedlagt en bold i de forkerte steder på en mands krop. Han har det altså ikke godt, som I kan se. Det ser faktisk ikke super fedt ud. Dommeren er også lige hen og lærer, om han er okay. Han går rundt og halter lidt. Tarkovski, der mister skridt. Ikke gode ting for ham af, og indlægget ligger skide godt. Det skal være der. Og igen sparker de et hul i luften. YouTube Allstars, Prodigy.dk FC, som har... Jeg synes, at de vil have kommet til et par fine chancer her. Det er jo lidt sjovt, det er jo egentlig YouTube Allstars, der skal ud og jagte. Alligevel så lader man sådan en chance passere. Så skal de være glade for, at den ikke bliver sparket ind, den der. Det var en kæmpe mulighed. Altså 10 minutter spillet, godt og vel i anden halvleg. Ikke nogen mål endnu. På det her tidspunkt havde vi vel et eller to mål. Ja, det har været en lidt sløvere start her. Så bliver den altså bare fyret sted. Og ved du hvad? Det er lige før, jeg tænker, det er det rigtige at gøre. Den er i hvert fald tricky. Jeg bliver lidt usikker her, jeg kan sige, men rutineret lavet. Og lidt for meget det gode måske. Ja, jeg kan lide det. Jeg kan lide det, ikke? Det er dejligt. Dejligt at se, at han tør. Selvtidigt, han fejler intet. Ja, og det er godt, at han heller ikke ude for træer. Ja, så har han fået nok, Hauge. Det gør han sgu ikke, det der. Læg dernede, siger han. Hauge sætter en standard. Det gør de alle sammen dårligt. Der er ret meget krig, og det er en god bold ind til Mika. Hauge, der allerede har smidt sig ned på græsset flere gange, han gjorde, da han var keeper i hele første halvleg. Nej, Mika! Keeperen, der også er ude engang her, får clearet bolden, og så kan de måske lige ånde lidt igen. Det er jo dejligt at se, selvom der ikke er så meget mange med så meget fodboldviden inde på banen, så ligner det, at man kører det moderne med to sweeperkeepers. Det kan vi godt lide. Lige præcis. Det er, der har de trods alt alligevel fulgt med. En bænk, der er meget, meget stærk. Så er der Jasmin. Tror du finder sig på banen? Det vil overraske mig. Men jeg skal ikke udelukke noget. Det kan godt være, at Mika han lige fletter et ord eller to ind og tænker, hey. Jeg har jo haft mange overraskelser indtil videre. I dag overraskelse kunne være et comeback fra YouTube Allstar, der får afsluttet. Ja, men han har set den, jeg kan sige. Igen, de kommer frem til, men det er ikke farligt. Jeg tror godt, de kan gøre dem større, de her chancer. Og det er et hurtigt udspark, der kommer ud. Ja, det spiller ikke noget tid der, jeg kan sige. Men fin chance, godt vendt egentlig på forsøget. Ja, og det er egentlig en okay afslutning for sådan et sted der. Ja. Jax, der simpelthen lige glemmer, at det er simpelthen fodbold. Og det er Jax, og bliver lagt ned af... Nej, jeg gør det! Den går simpelthen ind. Og vi har lige snakket om det sweeper-keeper. Der blev det måske... Alligevel. Ja, top forward. Ja, top forward. Vi nåede lige at snakke om det, ja. Sweeper, keeper. Så blev det for meget. Kranzen lytter ham og sådan, ved du hvad? Jeg prøver. Og det er det, man skal i sådan en kamp. Du skal sgu bare prøve. Det skader ingen. Og i samme omværing, så signalerer han ud til bænken, at nu skal han skiftes ud. Han har fået nok, tror jeg. Eller hvad? Eller er det en anden udskiftning, vi laver? Om ikke andet, så glæder jeg mig til at se den der i langsom gengivs igen. Det var simpelthen...
simpelthen så flot en scoring. Han er ikke ude endnu. Der blev sted for udsendt for en udskiftning ned i forsvaret, kan jeg se. Men jeg første mål han altså igen. Lækkert lavet selv og Jack, så han kigger op og siger, nå, der er frit mål. Jamen, så tager vi da lige et gratis mål. Jamen, det er ikke dumt. Hvad laver Keeps? Jamen, det er også det. Foran lidt taget godt træk. Ja, Jax, puha. Jax, det er virkelig gået til ham i dag. Sådan, jeg har faktisk bare ondt af Jax. Det går over for ham. Og så sker det her også. Jeg ved ikke, efterfølgende kan Jax nok ikke gøre så meget. Det er jo bare godt lavet af Lum. Ja, det er fremragende spark igen, faktisk. Fin afslutning, der. Så jeg er spændt på at se, om keeperen tør gå ud af sit mål resten af dagen. Ja. Kranz, der lige signalerer, jeg er flyvende. Og det har han også været. Dommeren siger god for den. Han er sådan, ved du hvad, fair play. Selv når dommeren anerkender et godt mål, så er der ikke så meget at sige. Så har man i hvert fald gjort noget imponerende. Ja, lige præcis. Men det blev vundet frispark her, Prodigy. Vi er altså også oppe på to cifre nu af mål. Det er vi faktisk, ja. Det er ikke dumt. Shrewl, der peger. Jesper, det er nu. Ja. Det er din tur. Så bliver han sendt en både gør Guldborg og Anders og det Guldborg. B2000 rører ud. Jesper den ene rundt på banen, og David Jæger kommer altså ind. Han har været så lidt, vi skal bruge noget bedre opspiller. Ja. Hvad bedre er der så ikke end en Minecraft-youtuber? Ja, altså. Præcis, det er altså det, jeg tænker. Han ved, hvordan det skal skæres. Okay, jeg er meget spændt på det her frispark. Det kan gå begge veje, føler jeg. Godt line-up til en afslutning direkte på mål. Altså, hvis den er den går ind, så har jeg set alt i dag. Så smider vi bukserne, Matt. Okay, thank God for det gik igen. Vi beholder bukserne på. Ja, det er jeg faktisk meget glad for. Ja. Det håber jeg også ser, han er. Ja, måske ikke også. Jeg udelukker intet. Nej, det er jo det. Husum ligner en mand, der måske ikke gerne vil på banen. De sagde jo også i pausen, at de vil rigtig gerne have Husum til at score. Og det efterspurgte vi jo også lidt. Ja. Så er der Jax. Ja, han har noget. Ja, det er flot. Han har noget bevis. Fin clearing der. JK ligner en mand, der rykket lidt op på midtbanen og vælger simpelthen at spille med modspilleren. Yeah. Jeg vil sige, vi mødte faktisk JK på vej ned i studiet her i pausen. Jeg tror, at jeg har set ham være så træt før. Han var helt færdig. Så det kan jo også noget. Og jeg tænkte også lige, kan vide, om han var klar på anden halvleg, men han er altså derinde nu. Ja, der bliver dømt et frispark her til Dingo. Der kan man godt se kropmæssigt, da Mathias Jorg måske lige... Lige trækker et tyndt frispark til Dingo. Ja, får vi lov til at se den igen, måske en afslutning. Den her gang direkte på frispark. Den her gang, så siger jeg ikke noget med mine bukser, bare rolig. Tak for os. Er det ham? Ham den... Mega grimme. Ikke Dingo. Der var han! Okay, det er ikke engang ham, der tager den. Dingo prøver direkte på mål. Ja. Fint keeperspil. Meget sikkert. Meget rutineret lige at bare lige puffe den over, når man er lidt usikker på den. Det er faktisk en okay afslutning. Han så meget... Så meget usikker ud der, den der bold. Den anden skulle jeg nødigt stå på mål på. Lav lidt af det sådan knækspark. En gang vi får den også her jeg igen. Jeg synes egentlig, den er okay. Ja. Altså, han får et dyk på den. Den er lidt tricky for keeperen. Han skal op og hoppe efter den. Altså, ikke helt dumt forsøg det der. Men fint. Sikkert keeperspil. Godt shot igen. Det kan vi godt lide. Ja, så er vi hjørnespark. Hjørnespark, der bliver smækket ind over med det samme. JK. Det var ikke dumme afslutning der. Nu har de fundet ud af, hvad de skal gøre. De skal bare faktisk bare ramme medspilleren på hjørnespark. Ja. Det er insider knowledge, jeg ved det godt. Men man skal faktisk ramme sin medspiller på hjørnespark. Men nu er det nu, Kraus. Nu skal der ske noget. Og det er lige præcis det, der skal. Så spørgsmål om kramperne kommer til at spille en rolle nu for Tchaikovsky. Det er en god idé. Altså igen... Men jeg savner måske noget lidt mere... Altså, nu var det for en gang skyld direkte. Nu har vi JK her. Han har fået lov til at smide bolden væk. Okay. Meget skønt. Ja, det... Jeg ved ikke, det der med, at JK afleverer til modstanderen, det kan han rigtig godt lide. Men det er også en velgørenhedskamp. Ja, og han giver velgørenhed. Det er dejligt. Kan vi sige, eller laver velgørenhed i hvert fald. Det er det vigtigste. Fin bold ud til Tchaikovsky, som laver det mest unødvendige Ronaldo-shop, jeg tror, jeg nogensinde har set. Jeg mangler sprint. Ja. Ja, så siger han lige farvel og tak til Sebastian der. Jeg tror ikke, han har mere at give i forhold til sprint i hvert fald. Nej, det ligner det virkelig. Men han har det. Det har Bobby til gengæld, som alligevel vælger at gå efter den der. Og det var det, jeg prøvede at spørge lige før. Noget mere direktehed. Altså, få bare fyre nogle bolde i dybden. Eller lave en hurtig 1-2, hvor kombinationen bliver sendt i dybden. Det er lækkert lavet at trække hårdt i det der, jo. Ja.
Tænd på at brække benet på vejen, men... Farvel og tak. Han overlever. Shule igen der, så du kunne prøve... Hvad laver du? Du skal ind? Ja, præcis. Kom med herind. Det skal publikum med en gang. Altså publikum kommer med nu. De vil gerne se noget på YouTube også. De vil gerne se, at de ved det mere, end hvad de har vist indtil videre her i anden halvleg. Bliver smækket ind over. Det er alligevel godt kommet til, hvis jeg er short. Vinder den David Jæger. Afslutning derfra. Ved du hvad? Det var ikke dumt. Det var virkelig ikke dumt. Med venstreskøjten også. Hvis han er venstrebenet, selvfølgelig, så er det fair nok. Ellers var det en... Jeg har lidt for meget fokus på tøsen lige nu. Fokusere på fodbold. Ja, man er well dressed jo, altså man kan jo ikke, han kan jo ikke gøre for det, de vil have ham alle sammen, altså. Han er nødt til at det. Altså nu igen, der er meget plads. Det er der virkelig. Meget plads til. Ja. Og vi vinder bolden her. Det er godt. God plads. Det er godt. Til Mester Mo. Dobbelt målscorer. Måske. Ej. Det var chancen. Udenom stolpen. Og igen, vi, altså nu, der er kommet et mål i anden halvandet videre. Vi spillede næsten 20 minutter. Jeg tror virkelig, virkelig godt, vi kunne have... Godt af et enkelt mål til YouTube Allstars, fordi det ligger til Prodigy FC lige nu sådan lidt. Ja, nå ja, vi har vundet den der kamp, de tager det stille roligt på det. Skal lige op og mærke den lidt. Det har noget sved på panden. Nu har de fået huset med en Prodigy. Nu skulle de ikke være mål i hvert fald, så det er fint nok. Det er en fin idé. Oi, det kan være, at vi skal til at få her nogle mål eller et eller andet, jeg ved det, ikke? Det er lige før. Men fede vinkler, vi selvfølgelig lige får med et droneklip. De spiller med overskud. Det gør de. Det er sku, godt lagt af. Husum modbeviser lige med det samme. Ja, jeg det gør han faktisk. Ja. Tydeligvis. Det er lidt synd, fordi jeg mærker lidt en følelse for, at ballonen er gået lidt død her hos YouTube Allstars. Ja. Der mangler lidt, og det kunne potentielt have været noget et krøjshow. Jeg ved det ikke. Det var også det. Det kan være, at han lige laver snigerne alligevel. Ja. Men Lum, der lige laver en lækker dribling derude igen. Prøv igen. Ja, den her gang, den falder han ikke for, den der død. Lad os et fejl. Ikke to gange i streg. Igen. Meget, meget plads. Den skal være der. Og Mark er helt fri han over er til højre. Så fri, Mark. Og får altså ikke bolden. Det. Men han får den der. Han får den der i anden omgang. Og man altså overlægger den her. En meget, meget kvalificeret afslutning, der blev sendt afsted der. Ja, nu er Dingo, og der er... Og så kommer Mathias Hjort, altså lige levende. Han er jo dobbelt så stor som Dingo. Det er helt vildt. Ja. Og ja, han er ikke tilfreds. Så Korski igen. David Jæger med endnu en mulighed. Det er så godt lagt. Jax ligger videre til Mark. Kom nu. Det var drømmeduen, vi havde lige der. Jax til Mark. At de har brugt Twitch gennem mange år. Hvem kunne have forestillet sig at se de to connect? Og det er faktisk et fræk afslutning det af Mark. Det er en god afslutning, det er godt lagt videre af Jax. Det er godt overskud. Charisma-esk. Vi har en speciel announcement. Om lidt. Ja. Hallo. Hej alle sammen. Jeg står lige hernede med en af vores skønne spillere. Nå. Hvad synes du om kampen til videre? 7-3. Jeg vil sige, at til trods for, at jeg kender dem, jeg spiller på hold med, form og min egen, så synes jeg faktisk, at de tre mål er mere end rigeligt. Altså, det er virkelig flot spillet af dem, synes jeg. Jamen, det synes jeg bestemt også. Men der er noget, jeg har godt tænkt på. Her bag på din ryg, der har du kaldt dig selv for Daddy B 2000. Og er der en speciel grund til det? Jamen, det er jo sådan, at mit gamer tag, det er Anders B 2000, men af dagens anledning, at min kæreste og jeg, vi har fundet ud af, at vi skal være forældre til januar, så besluttede jeg mig for, at det er dag, det skal annonceres, og det glæder jeg mig helt vildt til. Ja, det er fantastisk, alle sammen. Giv ham en hånd, og kæmpe stort tillykke. Tusind tak for det, alle sammen. Hvor er det fedt. Kæmpe tillykke igen, og så stiller vi op til jer. Ja, sikke en nyhed at smide. Jeg snakkede faktisk med ham inden, hvor han lige havde løftet sløret en lille smule, og jeg foreslog en jubelscene, hvor han simpelthen lige tog bolden ind under maven. Ja, lige inden det, så skal vi dog lige se en kæmpe afbrænder. Og er det ham, der tror, det er? Det er Husum, nej, der simpelthen...
plet. Nej. Flyger nej, ned af stadion. Jeg har aldrig set det lignende. Du får ikke større chancer, Husum, for at score. Ej. Og det er endda virkelig godt spillet af Kranz. Det er fantastisk lavet. Altså, I'm sorry. Altså, nu har jeg bare spørgsmål. Har han lyst til at score? Ja, altså, det er nærmest der, den ligger nu. Hvad foregår der? Sikke en afbrænder. Og det er sådan, vi ikke lige fik en live reaction på det, fordi den her han kom til at høre meget for. Men det er godt, vi kom op ham lidt bagefter også. Det er rigtigt. Men nu vi ikke kom op, Kraus. Det er Anders B. 2000, ja, selvfølgelig. Virkelig, virkelig gode nyheder og fedt event at dele til. Så tillykke til ham og kæresten derhjemme, selvfølgelig. Selvfølgelig. Gode vibes. Ej, han skal jo også lave lidt i dag, JK. Fremragende tunnel. Ja, han går forbi igen. Ved. Og hvad laver han? Nej, det gør det ikke! Han gør det! Ved du hvad? Ja, ved du hvad? Fair. Det er så i orden. Fair. Det er så i orden. Ej, hvor er det synd. Ej, vi har snakket jo ikke meget noget i dag, men lige her. Ja, der laver han altså noget godt. Tænker, ved du hvad, jeg chipper nok til mig selv og laver en sagt i sparket. Oj! Imens vi kigger på det. Så ja, der YouTube er altså Basse. YouTube har ikke tid. De har jo 22 minutter igen. De Joko, skal lave comeback. Vi er lige glade med din sagt i spark, bro. Vi skal op og score nogle basser. Joko prøver at gøre sig relevant, her. Og han endte med at være irrelevant. Men det er godt sparket. Jeg håber lidt, at vi kan få den i en replay. Lige om lidt. Det er ikke et dumt mål. Det er ikke et dumt mål. Der kommer altså her. Ja. Igen ude fra kanten. Og det her. Der er ikke noget, der har sat bedre i dag end den. Men en reducering. 7-4. 20 minutter igen. Jeg synes ikke, den er lukket, den her kamp endnu. Det kan give noget energi i det her, til at vi rent faktisk kan få noget ud af det. Det var flot. Kasper Sopsyk altså, som vi kender som kok på Godmorgen Danmark. Jeg vil bare lige sige, he cooking med det der mål der. He cooking. Så kommer han altså lige ind. Faktisk en spiller, jeg kan slet ikke mindes, vi sørger med. Så meget til ham i første halvleg. Ikke vanvittigt meget, nej. Kommer lige ind og hilser selvfølgelig på fansene der også. Det er dejligt. Og det var lige det, vi efterspurgte. Altså, det der JK-show før, det er fint nok. Han har fået sit 15 seconds of fame. Men YouTube Allstars, de har altså et comeback, der skal laves. Det er det. Og jeg føler, at det var et fint tidspunkt for kampen her. Vi har 20 minutter tilbage. Vi kan sagtens nå det endnu, YouTube Allstars. Der er masser af tid. Så skal man selvfølgelig lade mig smide den væk på den kast. Ja, det er Hauge. Ej, hvor super meget. Det er en god bold op til Dingo. Der ligger den, og så er det Husum! Og det er Husum! Jeg gør det! Han skyder sig med. Jeg løber snart, så jeg for det er til at beskrive, hvad der Husum foregår. Gør det nu for vores alles skyld og score det mål. Jeg ved ikke, man kan også sige, han er en større YouTuber. Han ved, hvordan man skal underholde. Han trækker den ud. Han holder os hen. Det er rigtigt. Han vil have noget høj watch time. Ja, det bliver bedre og bedre. Jeg kan egentlig godt lide, at han får taget trækket ned, og tanken om det korte hjørne er egentlig fint nok. Ja. Han skal bare lige have ordentlig ramt på den. Ja, det er ærgerligt, fordi nu har han haft to kæmpe chancer for at gøre det. Ja. Han vil ikke kunne sove i nat, Klaus. Det tvivler jeg også så stærkt på. Det kan være, at Cornelia siger, at han kan rolle til at sove på sofaen. Men jeg har ikke givet op. Altså, de har Jax, en vision. Jax, han har lagt mere ned, end han rent faktisk løber rundt. Og 100%. Det er ret rutineret at spille ud, fint, faktisk. Fint spillet ud. Ja da. God bold op. Kasper igen. Kasper. Som spiller i en trøje, der ser alt for stor ud til ham, men... Det er fint. Vi tager alt, hvad det er. Så. Der er masser af fart her. Masser af plads at løbe på os her. Dingo far igen. Ja, Jax. Det er synd for Jax. Han fortjener det, ikke? Ja, men han er udenom det. Og så kommer han igen! Husum! Altså, Husum, altså... Jeg løber tør for superlativer snart til at beskrive den mand. Det er... man kan godt se, han er ved at blive lidt frustreret nu. Ja, han vil gerne have det her mål. Ja. Eller, han er simpelthen sådan, jeg tager det her, Jørgensberg. Eller hvad? Men jeg gerne have en ud til at tage den korte eventuelt. Ser lige igen her. Det ligner jo også rigtig meget, at de går efter Husums score. Det kan jeg også godt forstå igen. Ja. En af hovedkaraktererne også på Crutch Squad. Selvfølgelig. Ja. Så han fortjener det. Han fortjener et mål. Og det skal han have. Stadion er med nu. Selv dommeren er lige hen og siger, er det okay, bro? Så jeg kunne gøre det der bedre. Men lad os se her. Jeg tror, det er JK, der får smækket ind over. Og den ligger i nærheden af Husum også.
Så er der en del at løbe der på. Der er så meget plads her. Ja, der skal jo bare sendes frem. Jesper. Ja, det er synd, de ikke får med ud af den. En kæmpe omstillingsmulighed. Men det der, det til gengæld rutineret vinder bolden. Ikke ud over siden. Igen, mangler lidt noget bevægelse. Altså, der er jo god mulighed for at spille den op. Vi har både en Trakowski, der står helt fri på midten af banen. Og man ikke finder ham noget mere. Det kan være, at Jax får lov til det her. Det er øv. Han går ellers efter tunneller. Det kan jeg godt lide. Men over det, så har sagt, så kan det også blive straffet. Dingo nu mod Madsen. Ligger den altså af. Kommer forbi. Fint træk. Afslutter. Ja. Er det Mika, det er... Altså... Nej, er det Mika overhovedet? Det er vel ikke engang Mika, er det? Jeg tror, det var Mika. Ligegyldigt hvad, så var det fint træk. Alt andet end afslutninger. Ja. Udover selvfølgelig hans mål, Mika. Ja, selvfølgelig. Har været virkelig godkendt. Det går lidt ned ad bakken med de afslutninger. Lille bitte smule, men ved du hvad, han har fået sit mål. Jeg tror, han er tilfreds for dagen. Det tror jeg også. Der er så meget plads dernede. Jeg føler, det er altså realistisk nok, at de kan komme tilbage. De står med en 4-5 mænd op foran YouTube All-Star. De er næsten altid en overtagelsesituation. Det handler bare om at få det udnyttet rigtigt. Og spørgsmålet er, om de kan det. Altså, Trakowski er også en mand, der strækker sig efter bolden. Der ser meget, meget, meget trykket ud. Ja, og nu er der fire muligheder, hvis vi kan komme frem til Mika. Der ligger videre. Ja, de har muligheden endnu. De har muligheden endnu. Samler de har stangangrebet. Hvor er Husum? Husum, hvor du skal kigge på bolden. Husum, han har sin helt egen tanker. Dingo! Dingo far med en afslutning, som... Ja, hvor jeg igen. Jamen, jeg tænker, at Husum... Hvad laver du? Han løber bare tilbage. Jeg var så ved du ikke, jeg skruer alligevel ikke. Han har givet op, og han løber altså også fra banen nu, kan vi faktisk se uden for billederne, der bliver vist. Han ligner en, der gisper efter vejret, så han er... Det giver mening. Man skal ikke undervurdere igen fodbold. Det er en hård sport. Det er det. Og ligner så også, han blev pillet ud, og i stedet for, at de har smidt Christian Kuhlenbach ind, som får lov til at spille op på toppen. Ja, han har det ikke... Han er meget forpustet ud, og jeg forstår ham godt. Ja. Det er ikke for sjov. Den der afslutning der. Ej, det var ikke engang den fra før, men den hvor han brænder på frit mål. Det var faktisk imponerende, at det kunne lykkes ham. Ja. Men ja, Christian ind i stedet for Husum. Nu ser jeg, om han kan tilbyde lidt mere. Jeg ved ikke med Husum, om der er noget skade, eller om det rent faktisk bare, altså om han er bare meget forpustet. Jeg kan i hvert fald se uden for billederne her, der er en spiller, det ligner Hauge, der har lagt sig ned med noget krampe. Også sparke efter bolden lige før, det lignede nærmest faktisk en forstrækning. Lad os se, hvad der sker der. I hvert fald, det er den tid på kampen, hvor tingene kan gå galt. Ja. Bare roligt, jeg plejer også kun at spille 80 minutter, så kommer kamperne. Så, det er nemlig det. Mika, der får lagt den ind til JK. Og så er det jo lige før, jeg vil sige... Ja, yeah. Bare prøve den. Ja, yeah. Det skulle han måske faktisk ikke have gjort. Og det er derfor, han blev en FIFA-youtuber og ikke en fodbold-youtuber. Helt præcis. Billeder. Ja. Ja, han er færdig. Ja, han er færdig. Ser ikke god ud, desværre. En mand nede. Og Sebastian, god stil af ham, lige at hjælpe ham ud af banen. Selvfølgelig. Imens så er Tarkovski her til gengæld ligeglad. Jeg skal vinde den her kamp, og det forstår jeg egentlig også godt. Tarkovski på bolden. Afslutter! Ja. Men det ser bedre ud. Tarkovski, det er klart ham, der skal tage ansvar, hvis de skal noget, der er offensivt. Folk er døde, men det giver jo nogle flere muligheder. Og det gør det jo blandt andet JK med en god bold op til Dingo, der er ikke offside. Bliver skubbet lidt til siden, afslutter alligevel, og en fin redning. Det er fantastisk kommet tilbage ned af Hauge der. Som jeg en fejl kom til at sige, at det var ham, der blev røget ud før med krampe. Det var det ikke. Ja, nu er det altså også. Nu Dingo, han er øm. Så er David Jæger, der også signalerer, at jeg skal altså også ud. Ja, præcis. Vi har snart ikke flere spillere tilbage. Det kunne godt være et kreuz comeback alligevel. Hvem ved? I hvert fald Kian, han er ikke færdig. Ja, og vi det er billeder af her, Trakowski i dybden. Kan de reducere igen? Det kan de da! 7-5 nu, og stadigvæk et kvarter tilbage. Det er tro, Basel drejer sig om nu og laver syg dernede. Jamen jeg er spændt nu. 7-5, så Trakowski igen tager ansvar. Han har kamperne, men han fortsætter. Jeg skal ikke udskifte noget. Jeg skal bare blive inde. Og det kan godt lide. Og igen, Schul, nu tager han ansvar. Igen inde på banen. Jeg ved ikke, om vi får et close-up af ham.
Han er altså igen løbet ind på banen. Han er ligeglad med de linjer, der er. Jeg skal ind. Jeg skal give mit hold noget advice. Nogle råd. Det er præcis. Det bliver nogle seriøse minutter nu. To mål kun lige pludselig. Og altså, en drøm vil jo være 7-7 og straffespark. Det var jo det. Jeg afkortede den. Det er jo det. Lad os nu se. Men det er faktisk godt lavet af Kieran, det der. Den skal han virkelig have. Det er nogle rigtig fine ting, han får lavet på midten af banen. Oh, wow. Så går også skidt. Og lige sparket ned. Fint mål. Mindst jo også, at... det går altså hurtigt lige nu. Okay, Dingo, der ikke havde lyst til selv, åbenbart at score. Ja, Tarkovski. Jeg er også Brøndby-fan. Det kunne godt være, Brøndby kunne bruge ham. Det er lige før. De mål der. Ja. Ser den lige igen her. Fremover i jubelscenen. Jubelscenen, selvfølgelig. Han er det er det, vi har øvet i træning. Ja, det er det, vi har, nemlig. Det, vi har øvet. Alle de 0 minutter på træningsbanen. Så, Sebastian. Sebastian nu med en løb her. En lille fin Ronaldo-chop. Det er en god far. Ej, det er lækkert. Ej, det er lækkert, Dingo. Fint. Sebastian. Og det er... Ved du hvad? Vi har været efter Jax i dag. Men der... Der overrasker han alt og alle. Der kommer han altså ned. Det er fantastisk forsvarsspil. Han ligger for dagen der. Igen, han ender med at ligge ned. Men det er jo fint, så længe det er positivt forholdet. Det kan vi godt lide. Jeg tror, det er her. Ja, han ender med at ryge ned. Ja, en keeper. Men er godt forsvaret. Så er det JK igen. Og der bliver bygget stemning op nu. Og det er klart, det begynder at blive intent. Med 12 minutter, to mål. Ja. YouTube All-Star mangler for at udligne. Et mål her, Prodigy FC ville nok sætte, ja, slå tøm i kampen. Oha. Ja, der skal selvfølgelig lige en pause. Det er Lina heldigvis, der bliver grint af det. Han smiler. Han er tilbage på benene igen. Men hvad siger vi, Matt? Comebacket. Er det en mulighed? Er det en mulighed? 10 minutter tilbage. Hvis du lægger mærke til det nu, så er der nu er der jo faktisk 3 YouTube All-Star, der ligger sig op på toppen, mens de kun kører 2 i forsvaret og flotholdet. Så jeg vil jo sige, hvis de udnytter chancerne og faktisk bare kommer hurtigt i gang med spillet, så har de fine chancer for at skabe en overtalssituation. Ja. Men det kræver også, at... Altså jeg vil sige, når de først kommer op og får de her chancer, så kan man også godt tydeligt se... Nu skal vi lige se her. Fint mål at spille. Så kræver det også, at de kommer tilbage, fordi der er meget plads til Prodigy-holdet. Når YouTube All-Star først er frem. Nu kommer de jo frem. Det. En lang bold af Tarkovski. Den mistimer han. Ja. Så Mathias Hjort med masser af plads ude på kanten. Lægger den videre ind. Han skal nærmest have den igen. Det skal han. Det får han også, og så er det Mathias Hjort. Får han mulighed. Og slutter. 7-6. Og vi har en kamp igen. Og det var lige præcis det, vi efterspurgte. Mathias Hjort med endnu en base. Der er krise. Han får altså også lige high five på dommer. Ja, der er den der. Og han viser den frem igen. Han viser frem igen. Og jeg aner stadig ikke, hvad det er. Jeg aner stadig ikke, hvad det er. Men hvad end det er. Flot. Det er flot spark ind. Det er godt udnyttet. Han får sparket mellem benene på keeperen. Det gør han faktisk, ja. Og igen, jeg er 7-6. Jeg ved ikke, hvad der lige præcis er sket. Vi nævnte inden kampen, at jeg synes jo, YouTube All-Stars nærmest var favoritter med deres holdopstilling. Og jeg ved ikke, om det er det, de viser nu. At når de faktisk skider, så skal de nok også få scoret. Og nu er det jo spændende, er prod-holdet helt dødt? Eller har de stadig noget at give sig? Fordi de skal også sætte os på nu. Jeg skal også huske på, at det er en maraton, ikke en sprint. Det er flot af Mark, imens Shrule. Shrule får råbt rigtig højt på ham dernede, og får selvfølgelig, ros ham for det flotte arbejde. Det er så lækkert lavet. Og de skal til at passe på Prodigy nu. Vinder bolden der, Søndergaard en duel med JK. Overgiver sig, åbenbart. Okay. Ja, og godt overblik af JK. Er der altså mulighed igen. Dingo, der står uden for billedet, står helt ned til højre og har masser af plads, hvis de kan vinde ham. Men nej, de vinder den. De vinder den igen. Og der bliver altså også præget. Jeg tror, der er ikke offside, fordi de hænger inde på midten. Og han når den også glider, desværre. Og så kan plotholdet få lov at bygge en smule op. Men der bliver presset godt. JK, eller undskyld, det var JK. Var ikke helt med på den der. Nej, det er meget kært, og det ender med, at Mark lægger videre til Mathias Hjort, som med afslutningen. Og det er Agassi, der igen stepper op. Han var brandvarm for den i første halvleg. Og her i anden halvleg viser han sig også, at han stadig har klassen. Hvor har han
været vigtig. De gør alt rigtigt i New YouTube All-Star. De gider jo rent faktisk godt, og det er faktisk kun for Aga med en god redning, der gør. Fordi jeg synes også, at Mathias Jordan gør alt, hvad han skal i afslutningen. Ja. Det er virkelig godt sparket, og virkelig godt taget af Aga. Og imens! Aga med endnu en redning! Der er pres på nu. Afslutningen igen. Afslutningen bliver clear. Og så er nu kæft en afslutning. Nu. Før i holdet, Dingo kommer altså under første mand. Har han en sprint i sig? Han vælger at tage og træde lidt i bolden. Det er nok også en fin idé. Rigtig, rigtig fin bold herude. Det overblik, det lange træk. Tarkovski har taget turen. Den rører i. Nej. Kunne altså have lukket kampen her. Glorious E, som har, han har haft sine muligheder i den her kamp her. Og han vil nok være skuffet over ikke at have scoret nogle basser. Jackster har lyst til at bokse med Cam åbenbart. To be fair, bokse i YouTube, det er vel det eneste, vi mangler at tage til Danmark nu. Det er rigtigt. Og så laver han Fortnite-niveau. Ja, han har sit eget show dernede. Det har han. Og ved du hvad, det er helt fair. Jeg forstår det godt. Ja. Men Dingo har altså også sit eget show lige nu. Og det kunne godt være kamp, den skulle lukkes nu! Og Brady holder ligner, at de potentielt har afgjort det her. De var meget tæt på YouTube All-Star. Men 8-6. Ja, var det dødstød der. Vi snakkede om det. Vi snakkede om Rex, der havde overrasket os rigtig meget. Kommer ind her. Og det der mål, det er bare kvalitet. Og vi har set det fra ham før. Jeg tror også, det var sådan lidt Prodigy. Det var sådan lidt, wow, boys, vi skal ikke tage det her. Lad os lige smide Rex ind. Sætter hele forsvaret. Det er en fin afslutning. Så står den altså 8-6. Er det afgjort nu, Matt? Alt andet vil overraske mig meget. Jeg troede faktisk, altså YouTube også, at det er jo næsten lidt skuffet, fordi de havde virkelig alt, og de havde chancerne. Det er jo bare Aga, der egentlig har steppet op nede på målet. Ja, Aga siger nede på kassen med to vanvittige redninger lige inden, at de får scoret Prodigy. Coach Prodigy er selvfølgelig også ganske tilfreds. Jeg tænker, Shrule er det modsatte. Prodigy er sikkert også tilfreds, hvis det er, at de kunne få den 9. Det er glorious. Der lægger han videre, og så er JK altså også helt fri. Han får den altså ikke i første omgang, bliver afsluttet. Og så kommer JK! Han gør det også! Han gør det da! Simpelthen! Og hvad får vi at se? Hvad vil han Kom gøre? Kom med jubelscenen. Han skal ud mod Jørgen Flad. Okay, han er meget... Og selvfølgelig angre jubelscenen. Men den der titel er også en anden ting. Han siger subscribe til Relevant Podcast. Det er netop det, han siger. Det gør han da i hvert fald. Vi kunne faktisk se, at han mimede det sådan lige med sin kropsbrug engang. Ja, det er dejligt. Ud at sige tak til fans der. Så også en, vi havde store forventninger til, selvfølgelig. Og så får han altså lige rundet af med et mål her. Han får gjort sin ting i øjeblikket. Det skal han have. Ja. Godt mål. Godt spark ind. Og vi har slet ikke tid til at snakke om det, fordi Bobby han vil bare score flere mål. Oh, YouTube også der Mark, der simpelthen skyder over. Mark med en stor chance. Og ligesom vi nåede at få snakket om potentielt comeback og så videre, så var Prodigy DK sådan et roll no bro. Men igen, det er godt lavet. Det er en fin afslutning. JK utilfreds med at få bolden. Og ved du hvad, så får han endelig bolden. First timer den bare ind og fortæller lige her. Du skulle have spillet med første gang, Mærker. Nu kommer han ikke til at holde kæft på podcasten næste halve år. Ja, det er det, vi skal høre på det ind og tid. Så er det faktisk en god ting, eller er det en skidt ting? Ja, jeg ved det ikke, fordi nu har han har jo rent faktisk modbevist os nu og performet, når vi har talt om næsten ned hele kampen. Flot jubelscene også her selvfølgelig, det skal han have. Hvis man er Arsenal-fan, så forstår man måske lidt mere, men ja. Jeg troede bare, han var træt. Jeg troede, han gik ud til jubelscene for at være træt. Det er ikke helt. Men til på Mark, der... Ja, den afslutning der, den prøver at ramme den op i nettaget. Selvfølgelig, Dingo nu også. Altså, jeg vil jo sige, YouTube All-Star, de kan ikke nå det længere. Men vi kan nå et tocifret for Prodigy Show. Det kan vi da sagtens. Og det synes jeg, de skal kunne også. Og ved du, hvad vi også kan nå? Husumål. Et husumål. Jeg har det sådan, hvis der kommer et straffespark, jeg synes næsten, han fortjener på den. Det synes jeg også. De kunne nærmest give ham det bare som sådan en ren... Altså, det er jo charity, som du også siger. Ja, apropos charity, lige for en god ordens skyld til jer, der måske er i tvivl. Vi samler ind i dag til en fond, der hedder Wings for Life, som samler ind til at finde en kur mod rygmarvsskader. Ja, og så er der sgu mål igen. Glorious har ikke rygmarvsskader i hvert fald, tydeligvis. Og så alligevel. Han kunne godt lide en, der var. Han er helt færdig. Men der får han den ind. Spiller, vi har været meget inde på. Han har haft en masse chancer, nu får han endelig sin mål. Vi taler faktisk ikke det der mål op nok, fordi det er godt sparket ind af Glorious. Efter alle de afslutninger, han egentlig har haft,
Og jeg tror også, det er JK med en assist nu også. Okay. Men med godt spark ind. Ja, det er knastørt sparket ind. Der er ikke mange keeper, der tager den. Vi har ikke engang tid, fordi igen... Så er det Tarkovski! Hvordan bliver han ved? Simpelthen step up for endnu en gang. Keep getting away with this. Og han får så lige... ja, det får man selvfølgelig ikke at se, men et slap i numsen for Tarkovski. Han er ikke tilfreds. Han siger til dommer, nu kan vi godt få ham, der er målmand noget. Den forkerte målmand, der er blevet udskiftet til pausen. Ja, det skal jeg love for. Hold nu op, hvor har han været dygtig dernede i dag. Nej, det er flot taget. En redning. Det er en kæmpe redning. Ej, det... Altså, jeg er faktisk... Altså, jeg er imponeret. Jeg er oprigtigt også imponeret. Det havde jeg virkelig ikke regnet med. Og ja, som sædvanligt, sikre hænder fra Aga. Men jeg har simpelthen ikke noget at få sagt før. Wings for Life er det, vi samler ind til i dag. Og det er så fedt at se jer derude, der følger med og støtter op omkring det her. Om I donerer eller ej, det er så fedt at se den opbakning, der har været til i dag. Også bare folk, der har mødt op, selvfølgelig. Enig. Et klasse event. Godt formål. Og apropos gode formål, så bliver der givet mål her til Glorious. Gætter jeg på? Nej, han My gætter. Brother! My brother! Simpelthen! Ej, det er definitionen af gummiben. Hvad foregår der? Ved du hvad, han vil give et show, og det respekterer jeg. Ja, respekterer det også. Han har fået sit mål nu også, så nu jeg kan han... Jeg tænker også, dommeren har fået sin gode grin i dag. Ja, det skal jeg da love for. Dommeren følger med ham i ryggen. Dommeren er helt oppe i ryggen på ham. Kan I vide, om det er dommeren, der står og siger pølse? Og så falder han simpelthen over sine egne ben. Han klotter over sine egne ben. Men igen, Jax taget ansvar ned i forsvaret. Dækker hans lige mål af, så det ikke er helt nemt. Lige præcis. Og Glorious, der simpelthen stadig er i chok over sin præstation. Ja, det er fedt stråleskud af Glorious. Han ærger sig, og jeg forstår det. Så der er straffespark. Simpelthen til Tarkovski. Og så er der slåskamp her. Ho. Så er det... Ej! Nej, JK bliver vist ud! Han bliver simpelthen smidt ud! Han bliver vist ud! Og slupper simpelthen til dommeren! Hvad foregår der? Get him out! Get him out! For ham ud! Det er for meget det der! For ham ud! Det er han fortjener! Så han får storhedsvandvid bare fordi han scorer et mål! Hvad bilder han sig ind? Hvad bilder han sig dog ind? Han ser noget lignende. Altså til at starte med det, jeg så startopstillingen, der var jeg sådan, han er for grim til at være herinde. Og det er han også! Det synes dommeren også. Han skal ud nu. Ja, get him out. Hvad foregår der? Han skubber altså også dommeren. Det må give nogle karantændage. Det synes jeg altså også. Og der bliver scoret her, imens. Og hvem var det? Det var Marcus. Det var simpelthen Mark. Marcus, der eksekverer. Jeg sagde til Mark nede ved siden i pausen, der skal komme et mål for dig. Og det gjorde der jo. Så han har tydeligvis også præsteret. Han lyttede til dig. Han har også fortjent et mål i dag. Han har faktisk lagt et fint niveau for dagen. Og vi får den altså igen her. Og det der, ved du hvad, den sidder lige, hvor den skal. Det havde jeg ikke gjort på. Og nu er det simpelthen Mika. Uden for de billeder, I har på livestreamen, kan vi se, at Mika tager et fint løb. Og får lige Marcus' afslutning. Så er det Christian, det er der ligger den godt af. Og så er det Tobias. Tanken er og så bliver der altså fløjtet af her, mine damer og herrer. Vi nåede lige op på de 10 mål fra Prodigy. Så vinder 10-6 over YouTube All-Stars. Og sikke en omgang underholdning, der blev leveret af samtlige spillere inde på banen i dag. Kæmpe stort skud til dem. Og kæmpe stort skud selvfølgelig til Prodigy's team for at arrangere sådan et fedt event her. Ja, vi havde det hele. Vi havde flotte mål. Vi havde flotte afsnit. Vi havde flotte redninger. En Agassi, der altså jeg ved godt, han ikke har siddet og været 6 mål, men potentielt nærmest skulle være man of the match. Ja, det er ikke engang løgn. Vi havde folk, der er glidet rundt, vi havde et rødt kort. Jamen, det er jo all in all bare perfekt første kamp, og det her det er jo kun starten, heldigvis. Absolut. Prøv, de vil nå nye niveauer, det er det kun starten, og derfor så, hvis folk ikke har gjort det endnu, subscribe. Det er, it's only the beginning. Det er det, absolut. Og ja. Som sagt, alle jer, der ser med derude, det har været en fornøjelse. Jeg håber, I har kunne holde til at lytte til vores stemmer. Og nu skal vi lytte lidt til en anden stemme. Vi får en pause for os. Vi skal ned til Rebecca, der står klar nede på sidelinjen. Tak. Hvad er det gået? Er du glad til først? Så står jeg her med Sebastian. Hvad så? I har vundet. Er du tilfreds? Selvfølgelig er jeg tilfreds nu, når vi vinder. Og vi er super seje. Og modstanderholdet var også super seje. Og det var ikke særlig sejt, at jeg valgte at takle min egen medspiller. Det var ikke så flot. Nej, det er ikke så godt. Men ved du hvad, det er simpelthen så flot. 10-6. Altså,
Altså, men du havde er det pinligt for de andre, eller hvad? Jamen, du havde jo vel ikke fået ventet andet, vel? Nej, men jeg må jo ikke rigtig holde med nogen, men altså... Jeg siger ikke mere end det. Nej, det synes jeg heller ikke. De skulle også låne vores spillere en gang imellem, og så gik det lidt godt for dem. Men altså, de kom alligevel op på 6 mål, så lidt fik de, men 10 mål, det var ret sikkert. Jamen, hvad synes publikum? Det er godt at høre. Nå, tak, du må også videre hun, og sige tillykke til dine medspillere. Ja, så har vi jo manden ham selv. Ja. Yeah. Job man, done, som man jo myth, siger. The legend, absolut. Altså, en kamp som træner, en sejr. Ja. Bedre end Lampard. Der skal ikke så meget til, Klaus. Nej, det har du sgu nok ret i. Desværre. Men ja, det, og vi får lige lidt highlights. Lidt lækkerier. Marcus H.D. Han kan fortælle jer, hvorfor skoler blev oprettet. Han kan fortælle jer, hvordan man skal sparke straffespark. Og vi får at vide, at Rebecca står klar dernede igen. Så Rebecca, take it away. Ja, jeg står her med Peter nu, og I tabte desværre. Ja, det er en stor skuffelse, men jeg tror, vi var favoritter. Så vi undervurderede dem lidt, og så havde de en flyvende dingo på siden, som gjorde ondt på os. Det startede jo også sindssygt godt ud for jer, men så gik det ned og bare resten af tiden desværre. Men... der var godt nok gang i dig. Du har været en af favoritspillerne i dag, og hvordan har du det med det? Jamen, der har gået rygter om, at jeg er professionel, og det er jeg bestemt ikke. Det tror jeg godt, man kan se på min form. Men ja, det er, jeg synes bare, at komme her og spille, det er en fornøjelse. Og drengene, de har gjort en fantastisk for det hele og oplevelse for os alle sammen. Ja, jeg er glad for, jeg håber stadig, at du synes, det har været fedt at være med i dag. Men altså, det har været en fornøjelse at se på dig i hvert fald, fordi altså, jeg synes stadig, du er så professionel ud, men jeg har selvfølgelig heller ikke styr på fodbold. Ja, men det er tusind tak, og lige mod. Tak. Der bliver krammet, der bliver kysset, der bliver gjort det hele dernede på banen. Folk er døde. Ja, jeg tænker også, der er virkelig blevet løbet igennem, og det må vi simpelthen bare sige. Altså, fair play, respekt til hver en person, der står dernede nu, som har været med til at gøre det her til en uforglemmelig dag for os, og selvfølgelig jer, der ser med derhjemme. Der er nogen, der er lige... Der er lidt forskel på, kan man godt se, hvem der er ramt og hvem der ikke er ramt. Nogle har lidt mere energi end de andre. Men vi skal altså i gang med en præmieoverrækkelse herinde, så længe så bliver endelig hængende, mine damer og herrer. Vi er langt fra færdige nu. Der er stadig lidt lækkeri og lidt sjov til jer alle sammen. Ja, yeah. Og i sidste ende, så var det vel fortjent. Der er vel ikke, der er ikke så meget mere om snakken. Jeg synes, det er vildt. Jeg vil sige, os to som eksperter bliver vi nok aldrig Kraus, når vi kalder de andre for favoritter. Okay. Hvis de endte med at få tæv. Men så lærer vi jo også det. Jamen, nu forstår jeg faktisk, hvordan rigtige eksperter har det. Altså, fordi du står og siger en ting, og du tror virkelig bare sådan... Jeg har styr på det. Jeg kan mit stuff, du ved. Og så bliver det bare det fuldstændig modsatte. Ja. Så ja, Kip og Bo Henriksen bliver vi nok aldrig. Nej. Ellers en fin due, vi fik udgjort her, men ja... Og vi kan se Anusha. Ja, fedt overblik over stadion også. Unjessa Park. Ja, lige præcis. Fedt event og fedt stadion. Ja. Og så skulle jeg sige, at Anusha står klar med trofæet. Det er nok det største trofæ, jeg nogensinde har set. Ja, folk skal blive hængende. Det er worth a watch. Det er det. Absolut. Men fede billeder, vi får herfra. Og der har simpelthen bare været god stemning og pakket stadion hele dagen. Og vi kan se, der er endda folk, der er uden for billederne, står klar ved sidelinjen og så videre. Ja, og dommer med aldrig. Yeah. Jeg tænker ikke, der er så meget mere at sige lige for nu i hvert fald. Der er medaljeoverrækkelse, og det skal vi jo bare ned til. Så er det blevet tid til medaljeoverrækkelse. Er vi klar derude? Og vi starter med at skulle give sølvmedaljerne. Ja, desværre All-Star, det blev jer, der tabte. Desværre. Sådan er det. Kun 6 mål. I skulle have scoret lidt flere, hvis I skulle have vundet. Ja. Det mindste får en medalje med hjem, ikke? Det er da fedt. Medalje for at være med. Ej, nu skal jeg være sød. Hvad, du står her med den store pokal. Er den tung? Hvad siger du? Den er faktisk ret tung, ja. Der. Jamen altså, det er ikke plastik, det her.
Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det er god kval, det her. Og den er kæmpestor. Meget kæmpe. Det er lige før, den er større end dig. Og vi kører lige op til drengene deroppe, kommentatorerne. Der blev givet lidt medaljer, Kraus. Hvad siger vi til det? Fordi der har kun været to hold. Ja, det er jo også det. Men jeg vil jo sige, at selvom YouTube All-Star, de tabte, de leverede et show. Står der her? Chell eller Kasse? Okay. Jamen før. De leverede et show, der blev fightet godt, og jeg synes egentlig, alle derinde, blandt andet dommerne, fortjener nogle medaljer. Ja. Det var god performance. De gjorde det i hvert fald nemt for os. Der skete helt sådan noget. Det er også det. Det var lidt noget andet, hvis det var en 0-0-kamp, og så vi ikke havde noget at snakke om. Hold da op, det havde blevet en lang dag for os. Men nej, ved du hvad, det har slet ikke manglet noget overhovedet. Underholdningsmæssigt har det bare været kanon fra start til slut. Og ja, som du også siger, det er fedt at se dommerne også lige være med på lidt spas til sidst. Altså jeg vil sige, kampen har været så spændende, at min notespor har været lukket hele vejen igennem. Så det var fedt at bruge rigtig mange timer på det. Når det er så sagt, så er det jo fint. Så har man det til en anden gang. Lige præcis. Men ja, alle spillere her, og altså, som jeg siger, så om de tabte, altså om man har tabt eller vundet, de kan være stolte af sig selv 100%. Det er ikke let at stå dernede og spille to gange 45 minutter. Nej, det er jo bare med at holde sig relevant nok, og så være klar til en gang i fremtiden, hvor det potentielt kommer igen. Ny kamp. Præcis. Så skal man jo gå efter guldet. Who knows? Så kan man jo så sige, at alle dem over på plotholdet, de får deres guld. Det gør de. Det gør de i hvert fald. Og så må hænger lidt med hovederne over ved YouTube All-Stars der, men det synes jeg absolut ikke, de har behov for. Virkelig leveret en bare underholdning, og det er også det handler om, når det kommer til stykket. Så vi tæller tilbage ned til Rebecca. Mange tak. Nå, og Husum, han er jo et eller andet sted, og jeg vil bare lige sige, han er okay derude. Han, men han er okay, så det skal I ikke bekymre jer om. Men nu skal vi videre til guldmedaljerne alle sammen. Woo! Kæmpe stor tillykke, det er jo fantastisk. Jeg havde en god coach med mig, det er ikke at tjene en. Hvem er nykket? Det er dig derovre. Skal vi give en kæmpe hånd til dem? Højere! Og så op til jer, drenge, igen. Tak for det, Rebecca, og mens vi nyder de her fine, fine billeder af vinderholdet selvfølgelig, som virkelig også, igen, bare har imponeret, præsteret. Jeg håber Husum er okay først og fremmest. Jeg ved ikke, om det har været luft, eller om det har været en skade, eller noget. Jeg har så i hvert fald ikke noget omkring det, men vi håber selvfølgelig, at han er okay. Han fortjener jo også en guldmedalje. Ved du hvad, han har også givet os god underholdning, og han har gjort sit bedste. Vi kan ikke forlange mere. Nej, det er lige præcis det, at det bedste så var det, vi fik lov til at se, for det er jo så bare, hvad det er. Han er klar til en gang i fremtiden. Ja. Så nu har han ligesom prøvet, det potentielt nok Husums første fodboldkamp nogensinde. Lige præcis. Så ingen gang skal være den første. Det er det, og så satser vi jo på, at vi... Det kan være, at han lige skal ramme træningsbanen lidt, og så er han klar til eventuelle fremtidige events osv. Man ved aldrig jo, men nu fik han lige lidt smag for det i hvert fald. Ja, vi ser Mika meget direkte seriøs blik. Christian er der også. De alle sammen er der, de gode drenge. De har fortjent guldmedaljer. Alle sammen. Selvfølgelig også Lum, der lige skal have en guldmedalje. Ja. Lige før han skal have guldmedalje for potentielt det bedste mål i dag. Det er en kandidat. Det er en seriøs kandidat. Og bedste redninger er jo selvfølgelig Aga. Men jeg tænker jo egentlig bare, at vi stiller ned til Rebecca igen. Ja. Så er det ved at være tid til den helt store præmie. Wow. Og hvem vil gerne tage imod den? Er det bare jer alle sammen? Ud med jer. Okay, og så først så starter vi lige med at stille den ned. Stil den ned på jorden. Stil den ned på jorden. Så skal vi lige have publikum i gang. Vi skal have varmet lårene og klappet. Vi skal have dem helt op. Så vi starter nede. Er vi klar alle sammen? Kæmpe stor tillykke. Hey.
Nå, Lum. I har vundet! Ja, vi har, så jeg er så glad for den sejr her. Jeg tror faktisk, det er den vigtigste dag i hele mit liv. Prøv lige at overveje. 100.000 på YouTube. I har doneret 1 million kroner, og så har I også vundet. Altså. Det er, altså, først og fremmest, det hele, der er et kæmpe win for mig. Det er at se, at så mange fans er ud, og så se, hvor mange mennesker, der sidder og ser med på livestream. Så tusind tak for jer, der sidder og ser med derude. Det er jeres skyld, vi overhovedet kan lave det, vi laver i dag. Og ja, altså, hype mig bare der. Vi ses næste år, 100%. Jamen, bare se vejret, ikke? Altså, det fejrer jeg også. Og ja, skal der festes i aften? Det skal der. Jeg skal eddermame gå til den. Alkoholsfrit. Men jeg skal gå til den. Masser af sodavand og godt humør, og det er så fedt. Det er så fedt. Bare tillykke! Tak for, at du er kommet i dag. Tak selvfølgelig. Det har været en kæmpe fornøjelse. Og så skal jeg selvfølgelig også sige tak til Matt og Krause, der har siddet og kommenteret hele kampen i dag. Fantastiske gutter. Kæmpe stykke arbejde, de har lavet. Så kan vi ikke få nogle hjerter i chatten ud til dem? Ja, jeg har altså også haft med øresneglen hele dagen, og jeg synes, de har været så sjove at høre på. Altså, jeg har siddet og grint for mig selv. Det er altså... Shit, man. Hvor er det fedt, det her. Wow. Jeg glæder mig til næste år, kan jeg sige. Jeg håber, du kommer igen. Jeg er klar. I siger bare til, så kommer jeg. Men altså... Har du ikke fået en medalje? Nej, hvor er min medalje? En sølv, ikke? Nå. Det var det. Var det det? I er færdige. Skal vi... Lad os få nogle andre. Fantastisk. Lad os se, hvem skal være der snakke med. Ja, ja. Ej, endnu en winner. Tillykke. Tak skal du have. Tak, tak. Altså, selvom jeg ikke scorede, så... og rørte bolden en gang, så er jeg faktisk meget glad. Ved du hvad? Så længe I vandt, og pengene gik til et godt formål, ikke også? Ja. Så lidt pinligt måske, at du kun rørte den en gang med. Ja, men mega fedt event. Altså, prøv lige alle sammen, prøv lige at give et klapsalve til Prodigy. Prøv lige alle sammen. Sådan. Mega fedt event. Mega fedt. Og ved du hvad? Det gælder om at bare være med, ikke? Og du, jeg er sikker på, at du har givet god holdgejst og bare... Woo! Ja, fuldstændig. Vi havde det sjovt. Stort tillykke. Tak. Ja. Andre, der vil snakke med mig? Så bliver der lige taget lidt billeder her. Giv min hånd alle sammen. Det er vinderne. 10 mål. Det er jo sindssygt. Bare de stadig kan gå, det synes jeg er meget imponerende efter den indsats. Kampen nu er færdig. 10-6 enten altså til Prodigy.dk, og vi står her med træneren for YouTube All-Star. Simpelthen. Hvad har du at sige? Ja, men jeg vil sige, at der kom lige lidt problemer i anden halvleg, så det var lidt som om, at vi blev ramt af nogle skader og nogle vigtige spillere, og... Vi kom faktisk også ud i den situation, vi løb tør for spillere. Vi blev nødt til at lave lidt transfer, blev nødt til at købe lidt af Team Prodigy. Og så mente de, vi lavede faktisk comeback, lige efter, at vi fik købt nogle spillere. Det er det. Så blev det lidt for tæt, så ville de gerne have dem tilbage igen, så blev jeg nødt til at sælge dem igen. Og så var der ikke niveau til sidst. Altså, men jeg synes, det er et fantastisk event, og det var pisse lækkert at se gutterne kæmpe. Altså, det er folk, der ikke lige er vant til at spille. Sådan en som Mark, han spillede 90 minutter. Ja, det er imponerende. Han var aldrig nogensinde ude. Så en som Jack, sammen havde jeg også. Jeg spurgte ham i omklædningsrummet. Hvad regner du selv med? Jamen, kvarter 20 minutter.
Men altså, det meldte sig hurtigt på banen, at der var ikke personale til, at folk kunne spille et kvarter 20 minutter, så han spillede også en time i dag. Ja. Så hatten af til gutterne, det var sgu lige før, jeg blev nødt til at købe folk fra tribunen på et tidspunkt for at få dem med ind. Men det var pisse sjovt. Det er stor hatten af til Prodigy også. Vanvittig event og sindssygt. Vanvittigt lækkert at se gutterne også. Tænker du fyringstroet nu? Jeg tror, jeg blev fyret. Jeg blev fyret i pausen. Der var ikke noget der. De kom over, og så sagde de, det fungerer ikke. Så sagde jeg, jeg er enig. Så sagde de, hvad skal der ske? Jamen for det første, så skal Hauge ud af kassen. Det var det første, vi blev nødt til. Men jeg vil sige, der var vilje fra dig. Du var jo inde på banen nogle gange. Så det var man blev nødt til at sætte sådan en moralsk opbakning der, ikke? Og der var også snak om, at jeg ikke skulle af, og bukserne skulle på, og at jeg blev nødt til lige at ramme 5-10 minutter, men det tror jeg ikke. Jeg havde været en af dem, der kunne holde 5-10 minutter i hvert fald. Det, præcis. Ja. Det så jo ud på et tidspunkt, at I var ved at lave comeback. Ja. Jeg troede faktisk på det. 80. minut, da vi bringer tilbage. Jeg tror, vi var bagud med en. Vi blev også lidt sådan, nu har vi en kamp. Ja. Pludselig, altså, der begyndte at komme noget vilje. Ja. Så gik ballonen bare lidt død. Jeg sad lidt og drømte om sådan en 7-7 der, og så ude i straffespark. Lige præcis, og det var det, vi var lidt inde på os. Altså. Så på en eller anden vild måde kunne score 4-4, og så mig og Prodigy skulle tage den sidste begge to. Det kunne være magisk. Det havde vanvittige scener, men sådan skulle det ikke være. Sådan er ikke. Jeg vil sige, hvis jeg skulle give mit skud på kampens spiller, vil jeg også sige Aga. Står på mål for Team Prodigy. Jeg ved ikke, hvad det er. Ej, jeg skal også til at sige, fordi I har egentlig nogle chancer, hvor I ikke kan gøre så meget andet. Det er bare der er fuldstændig murstenstemning nede. Der er blevet bygget et fort inden foran målet. Jeg har aldrig nogen set en mand ofre sig så meget for bolden også. Altså, det var helt crazy. Han vil vinde kampen i dag i hvert fald, det kunne man se. Og jeg vil også sige, der blev måske, jeg vil sige, vi undervurderede måske lidt. Fordi at der var lidt stemning i omklædningsrummet inden kampen med bare skyde udefra, det er Aga Guller. Kommer han til helt ud til hjørnerne, det tror jeg nok ikke, men det viste han sgu, det må man sige, det gjorde han. Modbevist alle. Det gjorde han i hvert fald. Det var i hvert fald en rigtig fed kamp, selvfølgelig ikke for jer, men altså det var rigtig fedt at se, hvordan I kæmpede til allersidst. De mange skader. Hvad tror du til skyld? Dårlig opvarmning? Det starter jo på træningsbanen. Ikke? Det starter nok med, at folk de har måske drukket lidt for meget Red Bull hjemmefra. Måske ikke lige taget løbeturen, inden de skulle ud. Men man kender det godt, fordi vi fik jo invitationerne i april. Og der vidste jeg jo godt, hvordan holdet det så ud. Der er jo sendt træningsplanen ud til gutterne. Kostplanen og alt det der. Der må jeg bare sige, det virker lidt som om, at der er nogen, der ikke lige helt har overholdt træningen. Der har mange respekt for træneren der, tror jeg. Jeg ved ikke lige helt. Der skal jeg have en snak med mig nu. Jeg tror, det er mig, der er on the hot seat her. Ja, det er det i hvert fald. Men du har gjort dit i hvert fald. Ja, jeg prøvede. Jeg gjorde mit bedste. Og det er det vigtigste i hvert fald. Og vi siger tusind tak til dig. Tusind tak, fordi du gad at være med. Ja, selvfølgelig. Tusind tak, fordi jeg måtte være med. Selvfølgelig. Det var pisse sjovt. Og vi håber, du får et nyt job meget snart. Ja, det bliver nok at streame igen, tænker jeg. Jeg tror ikke, fodboldtræner, det har potentiale. Nok en god idé. Tak skal du have. Tak til dig. Og klasse. Tilbage til jer. Yes, du. 10-6. Ja. Vi havde kaldt den i halvlejet, at det ville blive tocifret, men havde vi set den komme fra Prodigy? Som, altså, vi kaldte YouTube All-Star favoritter inden kampen, så ja, det er jo egentlig også, jeg vil sige, at Shrew kunne være fyringsråd. Det kunne vi egentlig også som eksperter, lige før. Når det vi lige kalder før. De andre for favoritter, og så de taber 10-6. Den er ikke helt så skarp. Ikke så godt, desværre. Vi lærer vores fejl. Og vi tager den nu videre over til Rebecca. Står her med mester Mathias Hjort. Yes. Nå, I tabte desværre, men jeg hører, at du var en af dem, der scorede flest mål til kampen. Ja. To mål. To mål og assist, så det er faktisk meget tilfreds med, fordi at det andet hold, de har faktisk taget nogle mennesker med, der har forstærket deres hold, som faktisk ikke er content creator. Og så ser jeg også, at de bytter over på vores hold. Så bliver de skadet, men skiftes ind på det andet hold bagefter. Så jeg var lidt forvirret. Ja, jeg kan godt forstå forvirringen. Der er jo ikke så meget at sige. Sådan er resultatet. Det... Vi skal jo være et godt forbillede, så vi skal sige tab og vinde med samme sind. Præcis, og det er jo velgørenhed, ikke også? Vildt. Og det har været pisse sjovt, så det skudde tal, der følger med. Og nu kan også se, hvordan børnene de samles. Og det er ikke på grund af mig, det er Sofie Rebecca, hun står her og vinder. Det er 100% sikkert. Ja, de er sikre på, det er os alle sammen. Men altså, ved du hvad? Jeg så, du fik altså også givet den gas derude, men jeg synes også, du faldt også en del. Altså, du var meget lærere ned end ligge på jorden. Gjorde det ondt? Nej, jeg vil ikke sige, det gjorde han, men jeg er en tung mand, så når man vejer 105 kilo, så når du så fast falder, så falder du.
Jamen det var nemlig det, jeg tænkte, altså så høj, og så falder man altså tungt. Jeg tænkte, au, au, au. Du ved, højt at flyve, langt at falde. Men jeg synes, du gjorde det godt derude. Desværre så blev det bare til en anden plads. Oh, det, men så har jeg opbrudt det. Jeg er ikke så vant til at blive nummer to, så det er jo også en følelse, man må prøve. Det skal alle jo også prøve, men du ved. Ja, jeg ved ikke, jeg kan jo ikke sige tillykke, så... men godt kæmpet. Ja, tak. Vel. Yes. Tusind tak. Tilbage til andre. Og vi er nu tilbage. Gutter, det har været en sindssyg kamp. Helt en del sindssyg. Og det lignede jo, som sagt før, at det lignede, at der var ved at blive et comeback. Ja, det tog også lidt fusen på os, tror jeg. Vi havde også snakket lidt om, vi havde brug for, som vi var inde på lidt i pausen, vi har brug for, at der kommer lidt mere fra YouTube All-Stars, så vi kunne få en kamp igen, i stedet for at Prodigy FC bare løber afsted med den. Men der må jeg sige fair play til YouTube All-Stars, som ifølge Shrewlius åbenbart måtte ud og hente spillere fra modsatte hold. Jeg ved ikke hvad, man. Krise derover, men de får givet sin kamp til sidst. Og så var det som om, at Prodigy FC lige var sådan et, hey, hold nu, skal ikke tro, I kan vinde det hele. Fik de lige skruet bissen på til sidst, men rigtig, rigtig fedt, at de gav os en kamp i anden halvleg trods alt med et muligt comeback. Det var fedt, og jeg tror, at efter at Prodigy de bare blev ved med at skrue kasser, at alle havde set det, de ville vinde. Jamen, jeg tror også, vi må også rose Prodigy's målmand, Agassi, noget mere, fordi at, det kan godt være, at han ikke kan sætte 6 mål, men han holdt virkelig de andre ud af den. Og på et tidspunkt, hvor jeg tror, der står 7-6 eller noget, der har Mathias Hjort en kæmpe chance, ja, som egentlig bare bedre taget af Agassi frem for afslutningen af Mathias Hjort. Mathias Hjort gør intet forkert. Så han skal have credit. Det kunne have gået galt. For Prodigy i dag, det er en advarsel til dem jo. Det er det. Og så gik ballonen jo bare lidt død for Jules mandskab, ja, senere hen. Hvad tror I var skylden i Allstars mange skader? At Kondien... jeg får helt at sige kort fra Kondi. Altså manglende kondition. Ikke at være vant til at spille en fodboldkamp. Altså nu, jeg har spillet fodboldkamp i sidste uge. Jeg spiller fodbold normalt. Der gik 5 minutter, så fik jeg en forstrækning. Det kan ske for alle jo. Ja. Og jeg tror lidt, det var det, at man er ikke vant til, når man har den der høje adrenalin, at der så lige pludselig kommer en, skubber en bagfra eller andet. Det kan godt tage hårdt på en, når det er. Ja. Så jeg tror, det er det der med rutinen i forhold til at spille fodbold normalt, den var der måske ikke lige nok. 100%. Jeg tror også, man bliver overrasket, altså, når du ikke er normalt vant til at spille fodbold, at 2x45, men det kan godt være, at det er på et lavt niveau, men det er stadig sindssygt hårdt. Altså, det kræver så meget mere, end man går og tror. Så det er simpelthen bare tilbage på træningsbanen, få løbet nogle kilometer frem mod et eventuelt næste event, fordi... Så kan der måske komme lidt mere form i det, kan man sige. Ja, så skal Shrewl eller en anden kostplan til holdet, tror jeg. Det tror jeg også. Det vil nok også være meget fint. Og nu, jeg ved, at jeg har sagt det her et par gange nu, men altså, kvaliteten i dag, den har været meget undervurderet, synes jeg. Ja. De her spillere har vist noget klasse, synes jeg. Hvad tænker I? Og vi kører over til Rebecca. Jeg står her med Mika, en af vinderne i dag. Mika, tillykke. Mange tak. Jeg er tilfreds. Jeg er glad. Jeg synes godt nok også, du spillede godt. Altså, du havde da bold mange gange. Ja, jeg havde den en del gange, jeg vil sige. Jeg lavede også en del fejl, men jeg fik en kasse i dag, og det er jeg meget tilfreds med. Ja, der var selvfølgelig lige lidt fejl. Men jeg så ikke noget. Jeg så ikke noget, men det måske nogle af de andre så. Ja, jeg havde lige et hul, hvor jeg havde en rigtig god skudmulighed. Men jeg sparkede ned i græsset. Det ved ikke, om du så. Jeg har meget ondt i min ankel nu, men det er okay. Der skal også lidt fejl til. Jamen, det er jo det. Og det er jo for velgørenhed, ikke også? Ja. Men hvad så, hvis du kunne spole tiden tilbage, er nogle ting, du ville gøre anderledes så? Ja, jeg vil for først lade være med at skyde min ankel ned i græsset. Ja. Ankel ned i græsset, det skal man lade være med. Måske spille lidt mere mit hold. Jeg kan godt lide at løbe selv. Så, men jeg synes, det var en fed kamp. Altså, så jeg er faktisk meget tilfreds. Det handler jo om sejren, ikke? Jo. Havde I regnet med at vinde i dag? Nej, det havde jeg. Peter Trakowski og altså sådan nogle, de er jo professionelle i mine øjne. Men jeg er meget målløs over, at vi vandt, så det er jeg tilfreds med. Jamen altså, jeg synes, I gjorde det... Altså, det er jo blå beviser på, at I gjorde det yes! virkelig godt. Men altså, du møder fejre med dine fans og din kone. Og min kone. Jasmine er også med i dag, ja. Ah, det er hun. Hun er så dejlig. Det er hun. Nå, væk farvel til dem derhjemme og tillykke igen. Tak fordi I så med. Ha' det godt. Tilbage til jer i studiet. Topskruer Niveau. Ja. Hvordan har du det? Jamen igen, helt fænomenelt. Altså at komme ud her, især efter kampen, lige juble og fejre det, både med holdet, men så også med familien og kæresten efter, så kan jeg simpelthen ikke beskrive det med ord lige pt. Jeg er simpelthen så, jeg er bare glad. Ja, du er da imponeret af kæresten i dag.
Det tror jeg i hvert fald. Med nogle gode rates op fra kanten af. Det så godt ud. Hvad var dit eget favoritmål? Det var det mod Daniel, jeg kan sige. Ja. På målet. Men det er også fordi, jeg valgte lige at tage det absolut mest seriøst, som jeg overhovedet kunne. Fordi jeg elsker sgu Daniel. Han er den rareste person, jeg kender. Men når man lige er så gode venner med dem også, så vil man også gerne lige vise dem. Han skal lige præcis. Det kan jeg godt forstå. Og så efter at vi også har været ude og spille i FA 2000, hvor der han blev ved med at prale over, hvor god han var, så synes jeg da lige, man skulle vise lidt, at man også kunne noget. Ikke? Selvfølgelig. 10-6 inden kampen altså, ja. Og I skruede 10 hele mål på 90 minutter. Har I regnet med fra start, at I ville lande i to cifrede? Jeg ved ikke, om man har regnet med det, men når man tager udgangspunkt i også, hvordan for eksempel Seidmans charity-match er gået, så tænker man, at det nok kom op omkring det. Mm. Men jeg havde ikke regnet med, at de i hvert fald ville komme over 10, når vi har Agassi på mål, fordi han er en fænomenal målmand. Han var skarp i dag, ja. Og det er sjældent, man kan sige i en kamp, der ender 10-6, at målmanden er man of the match, ja, men han var dygtig. Ja, det var han. Det var han. Og vi vil selvfølgelig også hellere have en 10-6 frem for noget 2-1 eller sådan noget kedeligt noget. Vi skal have mange mål. Vi skal have jublinger, ikke? Ja, vi skal have forskellige personer til at have det sjovt. Ja, det er jeg så glad for, at vi fik gjort i dag. Ja, det var en fornøjelse. Husum fik jo ikke lige kommet på tavlen. Den har vi snakket rigtig meget om, ja. I hvert fald, men I prøvede virkelig jeres bedste for at sætte ham op. Vi ville så gerne have ham til at score. Ja. Altså, han var den ene person, hvor vi tænkte, han skal simpelthen have den i mål. Ja, det har han også fortjent. Ja. Men han er der næste gang. Ja, hvad er status på ham lige pt? Han gik jo helt ned lige pludselig. Jamen, jeg tror simpelthen, når man endelig er færdig, og man lige får slappet af i kroppen, at så går kroppen jo lidt i den der choktilstand. Selvfølgelig. Nu ved jeg ikke, nu kender jeg ikke Husum Sok op på den måde, men jeg tror ikke, at han er den person, der løber hver dag. Han skal bare være forestillet sig. Ja. Ja, det er det der med fodbold, høj adrenalin, og så kan lige pludselig gå hurtigt, og så kommer man ud og sidder på bænken, og så går det ligesom op for en. Ja. Fuldstændig. Kuglen kommer hurtigt, når der er, man først sætter sig. Lige præcis. Og nu har I jo vundet. Hvordan skal det fejres i dag? Det skal da fejres på den fineste manier. Vi skal i hvert fald være rigtig sent op, og vi skal ud og give den maks gas. Og så har jeg hørt en lille fugl synge om, at trofæet det nok også bliver brugt til noget andet, end bare at holde og vise fremt. Okay. Så nu må vi se. Spændende. Ja. Spændende, meget spændende. Har du nogle sidste kommentarer til dagens kamp? Prodigy og altså Red Bull, tusind tak for det her. Kæft for det fedt, og jeg vil huske det her for evigt. Det er det fedeste, jeg nogensinde har været med til. Og jeg glæder mig kun til næste år, hvis der i hvert fald bliver at tage med igen. Det tror vi gerne på efter topspiller, jo. Det er jo det. Ja, du har jo vist dit, jo, så det er sådan lidt. Jamen, det er jo det. Ja. Der er det andre, der må steppe op næste år. Ja, men det er jo ikke topscore noget. Husk, at man bliver hjemme. Den er svær at få på. Ja, det var lidt. Mange tak, at vi kom forbi. Og stort tillykke. Tak skal jeg. Og vi kører tilbage til Rebecca. Så står jeg her med endnu en af vinderne. Ja, tak. Wow, tillykke. Tak skal du have. Jeg er meget stolt. Ser den ikke godt ud på mig? Jamen, den klæder dig. Altså, det ligner, den altid skulle være der. Hvad så, havde du regnet med at vinde i dag? Jeg vil sige lidt. Jeg troede faktisk, jeg var en af de gode, men så, da vi kom i gang, så var jeg rimelig elendig. men jo, jeg synes, det startede dårligt for vores hold, men så endte det jo godt, kan man sige. Ja, det må man sige. 10-7 blev det, ikke også? Altså, det er jo vanvittigt imponerende. Ja. Hvad så, havde I nogle sejrsdanse, indøde dig, Mika, eller noget? Jeg ved, jeg havde hørt en fugl synge om, at der var et eller andet. Ja, hvis nu jeg havde scoret, så havde jeg lavet den her. Ja. Men det gjorde jeg ikke. Nej. Men nu har jeg altså set den. Ja. Hvis han havde scoret, så er det den, I kunne have set. Men ja, desværre. Ja, der var jo så mange andre, der heldigvis scorede for jer. Ja, heldigvis. Ja, jeg er stolt af mit hold. Jeg føler ikke, at bidrage med så meget, som jeg havde regnet med. Og jeg er ked af, at jeg ikke scorede, men det er jo heller ikke det vigtigste. Det er jo, at vi vandt. Det er det. Nå nej, det er ikke det vigtigste. Det vigtigste var, at vi havde det sjovt. Lige præcis, ja. Det er virkelig særlig sjovt. Og ved, jeg er sikker på, at du gav god energi ud af banen, og det har alle kunne mærke. Jeg sagde sådan, kom så. Præcis, og ved du, altså, det har gjort, du har gjort et eller andet rigtigt, ikke også? Det er derfor, jeg har fået den her. Præcis. Nå, tak for i dag, og kæmpe stort tillykke. Tak. Det var jo det er helt fantastisk, at så mange har vundet. Altså, sådan, hvad synes du i dag? 10. Det har bare været fuldstændig vanvittigt, altså. Nå. Og vi får besøg her. Ja. Hej. Det er både godt. Det kommer an på, hvem man holdt med. Jeg ved det. 10, det er rigtigt. Men for os er det gået godt. Ja.
Vi har gjort, hvad vi skulle. Jeg synes også, vi har gjort det så godt. Ja, ja, absolut. Vi kan jo stå og grine af alle, kan man sige. Og vi skal ikke ind og bevise noget. Så vi kan slippe lidt af sted med det hele. Jeg synes, det har været fantastisk at have jer to i øresneglen hele dagen. I har været så god humor. Nogle gange så jeg stået ved sådan nogle andre og bare begyndt med at grine. Og de er sådan, hvorfor griner han? Og så sådan, nå ja, nogle ørerne. Ej, det, har, jamen, det er vi glade for at høre. Det har været en fornøjelse at være sammen med jer alle tre her. Det har virkelig været fedt. Ja, det har virkelig været fedt. Alle har gjort det godt. Jeg synes ikke, at der er klar over, så I har timer til næste år. Det er jo fint. Ja, det er mega perfekt. Og altså, vejret er med os. Alt har været godt. Vi har fed musik. God stemning. Ja. Jamen, det har bare været en unik oplevelse. Det har været i hvert fald klart min største dag i forhold til sådan min meget korte karriere, men den har været god, og den har været unik, og det har været fedt, og tilskuer har været fede. Fed fodboldkamp, der er bare ikke, altså, det har bare kørt, som det skulle. Ja, ja, og stor tak til Prodigy selvfølgelig, ProSquad, Red Bull, og skud til Wings for Life selvfølgelig, som det hele handler om i dag. Hop ind og doner, hvis I ikke har noget at gøre det endnu, og ja, bare tak, altså. Tak til alle, der har givet os den mulighed. Det har været en kæmpe fornøjelse. Ja. Kæmpe fornøjelse. Tusind tak, drenge. Enig. Og så mange gange tak til jer, der har set med derude, selvfølgelig. Ja, og tak for 100.000 subscribers. Ja, jeg har også det. Ja, tak. Husk selvfølgelig også at subscribe til Rebecca, Charlotte Dahl. Og vi har alle sammen Instagram. Ja, præcis. Ja. Hold da op. Nå, det var alt for i dag. Tak, fordi I har set med, og jeg håber, I har nydt det, hygget jer, haft det mega sjovt, og ja. Mwah. There we are.